Aske, vågn op. Vi er live. Velkommen til 3 point.dk's deadline show. Ja, der er god stemning i salen allerede. Det er dejligt. Vi sidder her i Formatbiograf i Ballerup, hvor vi skal følges ad igennem de sidste 4 timer af det her januar transfervindue. Vi har et super hyggeligt program lined op til jer, og så må vi se, om hvad CV han finder på, om der skal ske om der skal ske noget pludseligt, vi skal snakke om. Ellers så har vi forberedt en masse ting, vi skal snakke om. Og vi kommer til at have lidt flyvende udskiftning her i panelet i løbet af de her 4 timer, hvor vi sender live. Vi kommer til at skulle ringe lidt ud også. Må vi se, om CV han finder på mere. Noget vi også har i år, det er, at vi har en mand simpelthen dedikeret, så jeg ikke skal sidde med min computer foran mig hele tiden og sidde og holde øje med den, så jeg kan fokusere virkelig meget på jer nu. Fordi vi har fået Patrick til at simpelthen bare sidde og være vores Breaking news mand. Så vi kommer til at stille om til dig sådan løbende, Patrick, et par gange i timen, for lige at høre, hvad der rører sig ude i transferlandet. Ikke kun hvad angår Brøndby, men også Superligaen generelt, eller hvis der er en tidligere Brøndby-spiller i udlandet, der skifter, eller et eller andet. Kan du ikke lige starte med at give os en recap på, hvad der rører sig? Jo, der er blevet lidt officielle her i Danmark i dag. Sohore hjem til OB. Randers har lejet lidt midterforsvar. Midtjylland teaser nu her for at have lukket en halv på deres midtbanespiller, som har været rygtet fra Egypten her de sidste par dage. Og så skriver den største af dem alle sammen, Fabrizio Romano, at Southampton vil lukke både Onuachu og Kamaldine Sulemane i aften, inden klokken rammer midnat. Så to tidligere Superliga-spillere til Premier League. Okay. Ingen jobbe til Liverpool, eller hvad? Nej, det har ikke været så meget. Okay. Jeg venter bare. Det kan ske til sommer i stedet for så. Her i time 1 skal vi starte med at evaluere transfervinduet, som det har formet sig indtil videre. Med mig i time 1 har jeg dig, Aske Stentoft. Du er bestyrelsesmedlem i fanafdelingen, så er du også en af de stemmer, man kender fra Brøndby Lyd. Der kender man også din, Mads Lose. Ja. Du er også fast debattør i Brøndby Lyd og målmand. Målmand? Ja, så sådan, hvis der er noget målmandsteknisk, så tager vi den med dig. Yes. Ja. Bare lige sådan et åbent spørgsmål til at starte med om transfervinduet. Kan vi være tilfredse? Lad os sige, at transfervinduet lukker nu. Kan vi være tilfredse? Jeg havde gerne set, at der kom noget mere ud, for at jeg kunne tjekke af ved at være tilfreds. Men er der ikke sket så meget, er egentlig fint for mig. Fordi at, jeg mener stadig, at der var et kæmpe potentiale i den trup, vi havde, som jeg regner med, Jesper Sørensen skal forløse, og gerne meget hurtigt, så vi også kan klemme os med i top 6. Altså, der må jeg læne mig meget på Aske. Altså, ind synes jeg, det er godkendt. Ud derimod, der ligger vi næsten lidt tæt på en dumpe karakter. Vi står stadig med en alt for stor trup. Usammenhængende trup også. Men ind, der har det været fint nok. Men man kan håbe på, at der bliver rodet lidt ud i den rodebutik, som vi har nede i forsvarskæden og på midtbanen i løbet af aftenen. Håb i hvert fald. Jeg tror, det kommer til at ske mere i dag. Altså, håb har vi altid, ikke? Men hvad tror I altså, inde i hjernerne? Jeg håber. Jeg tror, der kommer til at ske ingenting overhovedet. Måske er vi Nej, så I kan bare slukke. Nej. Hallo, der kommer til at ske herre meget. Stay tuned. 4 timer endnu. Jeg er også meget negativt indstillet, sådan, fordi jeg kender CV, og det skal gerne være lidt kedeligt og lidt ordentligt, og jeg tænker ikke, at han laver en valis igen og henter en på aller sidste dag, men jeg tror måske, der kan blive ophævet med en gammel by senere hen, hvis ikke det lykkes med et salg. Og så er der jo stadig lidt luren i kronen omkring en Frederik Winter på en lejeaftale, der stadig godt kunne ske. Så der kan jo sagt godt ske noget, men det er også pessimisten i mig, der siger, der sker ikke noget. Vi skal bare sidde og hygge snak i 4 timer. Aske, du tager ja-hatten på, som du plejer, gør du ikke det? Jo, jeg har glemt den derhjemme. Jeg havde ellers ikke, at jeg skulle tage den med, og så skulle jeg have så haft mit svedbånd med, og jeg har glemt det hele. Okay. Altså, men man kan sige, at det, der er gået ud, der trods alt er gået ud, har været... Det har jo ikke været det, man vi havde forventet, at der også så der kom nogle penge ind. Vi havde jo
Jeg tror mest alt, Slimane er nok den, der har været mest snak om, der skulle give nogle kugler i kassen. Og som der er snakket om, så bliver hans pris jo nok ikke højere herfra. Der kan jo ske nogle ting hen over foråret, at han, men man sidder lidt med fornemmelse af, at nu skal det nærmest være en stor overraskelse, hvis vi skal lave et stort salg på Slimane, hvis den ikke bliver lukket i det her vindue. Men der er jo ikke noget, der tyder på det. Så spørgsmålet er, om det er CV, der kan holde helt tæt, eller om det er det markedet afspejler. Ja, så apropos målmænd, Mads Hermansen har også været sådan en lille bitte smule et spørgsmålstegn, men det ser ud til, at vi får lov at beholde ham. Mads, hvor vigtigt er det for vores bestræbelser i foråret på at komme med i den her top 6? Det er ekstremt vigtigt, at vi kan holde fast i Mads Hermansen. For det første, så er det jo ham, som der, hvor det blev gjort klart relativt tidligt, at det er første keeperen. Det er ham, som vi satser på, så det er super vigtigt, at vi fortsat har ham. Plus, det er en ekstremt svær øvelse at erstatte en keeper, og specielt på kort varsel. Vi så jo selv der, hvor det var, der kom et halvskambud på Rønnow til sidst i transfervinduet, hvor der også blev sagt nej, fordi man ved, hvor besværligt det kan være at skulle erstatte. Og vi har ikke den naturlige afløser i truppen. Thomas Mikkelsen er en super god anden keeper, men det også det, han er. Han er en anden keeper. Han kan gå ind, når han har den der ekstra energi og gejst til at tage en kamp eller to. Det er det. Egidius er stadig lidt et spørgsmålstegn. Han er stadig ung, og jeg tror, det er svært at lave to gange Mads Hermansen i træk og bare hive nogen op, så det er super vigtigt for de bestræbelser, som vi har her i foråret, at Mads Hermansen han fortsat er. Men det er jo et sted, hvor jeg gerne har set, der måske faktisk var kommet noget ind. At man havde prøvet at få en keeper ind, som man så på den lidt længere bane kunne være aftageren for Mads Hermansen, fordi hvis han holder det niveau, han har lagt indtil videre, så har vi ham i et halvt til et helt år mere, max, tror jeg. Så det var en af de håb, jeg havde haft, som der desværre ikke er blevet opfyldt endnu. Det kan jo være, at han lige hiver en kanin op af hatten. Altså, Crystal Palace lurer jo altid det et sted de. I kulissen. Det er Jan Bæks telefon, kan sikkert også ringe. Så jeg har altid det der Crystal Palace-spøgelse hængende et eller andet sted, at der sidder der egentlig Crystal Palace og har lyst til at købe en Brøndby-målmand. Men Aske talte jo om Slimane. Altså, Mads, er du enig i, at det skulle have været nu, egentlig ville have været det bedste tidspunkt for begge parter? Det er i hvert fald nu, hvor det havde givet mening, altså sådan med timingen med VM. Det var ikke fordi, at de lavede en, altså det var ikke fordi, de lavede sådan en Marokko, hvor det var, de kom helt vildt langt og øgede værdien sindssygt meget, men der var noget eksponering, han havde nogle gode kampe, han spillede super fint til det VM, så jeg havde egentlig også forestillet mig inde i mit eget stille sind, at det var nu, at han skulle afsted, fordi at jeg kan ikke se, at han kommer til at øge sin værdi drastisk herhen over det næste halve til hele år. Så jeg havde også gerne set, at det var nu. Han kan jo stadig chokke os og finde et nyt niveau frem, men jeg havde også gerne set, at det var nu, også timingsmæssigt med alderen og de antal kampe, han har spillet. Altså, det var, altså, hvis han var blevet solgt nu, så havde det været den case, som CV han talte om. Kom ind, få gennembrud på førsteholdet, spille små 100 kamp, blive solgt for et pænt beløb og komme godt videre i karrieren. Mm. Så det havde jeg gerne set. Jeg er meget enig der. Og så skal vi tale lidt om alle vores midtstopper. Eller i hvert fald potentielt alle vores midtstopper. jeg kunne se i morges, der gik der sådan en lille bitte smule rygter om, at, eller ikke rygter, men bekymring, vil jeg kalde det, blandt fans, fordi Kevin Tjempe ikke var til træning i morges, og vi pludselig blev kædet sammen med Frederik Winter fra Augsburg, at der var nogen, der blev lidt bekymret for, okay, skal vi nu miste en af vores bedste spillere, og Maxø er væk, og hvad med Tjempe? Normalt så er jeg ikke sådan en transferjournalist, der lige graver ting frem. Det gjorde altså der, fordi jeg tænkte, det kan simpelthen ikke give mening, hvis Tjempe skulle afsted nu. Og det skal han heller ikke. Han skal ingen steder. Tjempe har fået opereret en visdomstand ud, som gør, at han ikke må få høj puls. Så han ligger derhjemme. Det var også derfor, han ikke spillede med i den her træningskamp mod Elfsborg. Han er fuldt klar til træningslejr her senere på ugen. Så han skal altså ingen steder. Det, der til gengæld rygter om, at Sigurd Rosted skal. Nu ser det ud til, at der begynder at ske noget i forhold til det her skifte, eller potentielle skifte til Toronto, som vi jo har hørt om længe. Men nu skriver Norsk TV2, at det er pretty much en done deal. Er det også bare det bedste for begge parter endnu? Ja, der er den kan ikke sugarcoates på andre måder, end at det tror jeg, alle parter gerne vil nu. Og det skal jo ikke sige, som om man ikke er glad for Rosted, for han, jeg tror, han udfylder en stor rolle i truppen i forhold til at være leder og
for mange af de unge, og jeg synes altid, når man ser klip fra uden for banen og så videre, han er god til at samle andre op. Så på den måde er jeg da sikker på, at han bliver savnet i truppen, men jeg synes ikke, vi fik, altså, da vi fik Rosted hjem, fik vi ham hjem samtidig med Maxø, og der har han jo bare stået i skyggen hele vejen igennem. Og i vores mesterskabssæson, der endte det jo også med, at det var Hermansson, der tog den plads, så det ligesom var det, der blev mesterskabsforsvaret. Men derfor så ønsker jeg selvfølgelig alt det bedste til Rosted, og det vil være, synes jeg, vil egentlig være en rigtig fin afslutning på hans tid i Brøndby, at han får en tur derover. Om vi så får et lille beløb, det gør vi jo nok. Men det er nok ikke det, der trækker op i plus. Hvad siger du, Mads? Rosted, har han gjort sit job i Brøndby? Det synes jeg jo egentlig i det store hele, at han har gjort. Altså, han blev jo hentet for nogle år tilbage, hvor vi var i en anden situation, og han kunne gå ind og udfylde en fin rolle. Og vi rykker lige over til Patrick. Ja, jeg vil bare ikke afbryde. Patrick, der sker noget. Ja, far som skriver, Frederik Winter er Brøndby-spiller. Han har fået en lavtale til sommer og skal spille med nummer 4 på ryggen. Det indikerer også, at han er hentet som starter, da Sigurd Rosted er fortid, og Rasmus Lauritsen er på vej tilbage fra skade og først klar midt februar. Slut februar, undskyld. Yes. Lad mig lige supplere på den der. Jeg har også forhørt mig en lille bit smule på Rasmus Lauritsen, og det her med, okay, men hvis Rosted smutter, var det altså død og pine nødvendigt at hente endnu en midtstopper ind, men som jeg forstår det, så er det rigtigt, hvad far som skriver, at Rasmus Lauritsen er tilbage, eller på vej tilbage fra en skade på en måned eller to. Jeg kan ikke helt huske, hvor lang tid det var, han var ude, men han er i hvert fald på vej tilbage, og han er ikke klar til at spille 90 minutter. Og ude i Brøndby vurderer man også det her med, at de her fem kampe, der venter nu mod Horsens, Midtjylland, Silkeborg, Lyngby og FC Nordsjælland, det er rimelig meget make it or break it i forhold til top 6, så der er det også vigtigt at være klar på den korte bane. Og derfor kan det være, at man kigger på at hive endnu en stopper ind, fordi som jeg hørte, så nu skriver far som slut februar. Jeg hørte altså sådan noget, det også kunne være i starten af marts, at han var klar til at spille 90 minutter. Så der er et par kampe, hvor han vil være lidt usikker. Han er i hvert fald ikke klar til at spille 90 minutter fra dag 1. Og hvis man i trænerteamet er lidt usikker på, jamen har Hekheim, har Alves det, der skal til for at stå distancen, så giver det jo mening at hive endnu en mand ind. Så nu må vi jo tro på farsen, når han siger, at Frederik Winter, han er Brøndby-spiller. Vi, tjekker du LinkedIn? Ja. Hold øje. Godt. Men med det, du siger, så giver det jo fint mening, når det er en lejeaftale. Og måske giver ham en fods forspring, som vi også har set med Evian, det er, at de kommer fra en liga. Der er længere fremme. Okay. Far som han skriver, kan I ringe? Så tænker jeg da, det kan vi godt. Kan jeg godt bare ringe til en, og så lige køre ham på højtaleren her? Okay, jeg skriver lige. Yes, vi ringer. Vi ringer far som bringer. hvor er vores venner med kebaberne fra senere? Altså, hvor bliver de af? De kommer aldrig. Jeg ringer til far som. Hej Nanne. Hej far som. Du er live. Det er jeg da glad for. Ja. Jeg håber I hygger. Vi hygger. Ja, jeg sætter mig lige hen i vores kantine, Berlingskes Hus, så kan jeg snakke med. Ja, du skriver, du har luft til mig. Ja, jeg har prisen på Rosted til jer. Okay. En af jer, der lige kan slå sådan en valuta-ting op. Sådan valutaomregneren. Valutaomregneren. Ja, lige præcis. Det er den, jeg bruger, når jeg står nede på Tenerife og shopper. Er det kanadiske dollar? Vi skal regne i dollar, fordi Rosted er solgt til Toronto for en halv million dollar. Det vil sige 500.000, ikke? Og hvad jeg kan ikke lige. Det er 3 millioner. Hvor mange? Det er 3 millioner. Det er da flot.
Ja, måske endda mere. 3,5. Det er en høj pris. 3,4 millioner, det er da en høj pris. Og det er kanadiske dollar. Den er på 550, men jeg fik gå på, at det er 500.000. Så okay. Det ligger måske er der en lille smule oveni, men det er, jeg er ret sikker på, at det er 500.000. Okay, den jamen tak for det, farsom. Ja, selvfølgelig. Har du fået kebab? Okay, ja, vi har fået Frankies, og jeg har det sådan, at pizza skal laves af sådan nogle italiener, ikke? Ja. Ikke amerikaner, så jeg var ikke så vild med det. Nej, selvfølgelig var det ikke det. Og så har jeg har også lidt mere faktisk til jer. Nå? Frederik Winter har I jo nok set, at den er done, ikke? Vi har lige siddet og snakket om dit tweet. Okay, fedt. Så den behøver jeg egentlig ikke opsummere. Men jeg kan så sige, at to sekunder her, jeg får lige en besked og et blik. Jeg kan forstå, at I har været ude og sondre efter den her hurtige angriber, men har ikke kunne finde den, som passede ind. Så det bliver først til sommer, han kommer. Abu. Er det for nogle news at komme med? En lille lyseslukke her, ikke? Men der er også kun få timer tilbage, så kan vi afskrive den her gang i hvert fald. Okay, men har du fået fornemmelsen, at der sker mere ud i Brøndby? Vi har lige siddet og snakket om, at der er 30 mand i truppen stadigvæk, ikke? Altså, Ja, altså I ved jo godt. Skrev jeg ikke det her med Gammelby? Gammelby har man prøvet at ophæve med. Og så ville man søge dispensation hos Spilleforeningen, eller DBU, jeg ved hvor fanden er. Man gør den slags, så han ville kunne få lov til at spille i Silkeborg. Det er stadigvæk en ting, der kan ske. Men det er ikke sket, som jeg ligesom kunne fornemme, at der var nogle artikler ude om. Nej, okay. Ja, så det er, da jeg skriver den der med, at Silkeborg og Brøndby er i dialog om Gammelby, så handlede det ikke om en transfer på den måde, at der var nogle penge involveret, men at man prøvede at løse ham i en case, hvor at ja, han gerne vil hjem til Silkeborg og har sin familie der, og han er også nybarn far, ikke? Og for Brøndby handler det vel også om at få frigivet, i hvert fald, kan jeg ikke huske, hvor meget han får, om det er 200.000 om måneden, eller det er i hvert fald mange penge. Ja, han får rigtig mange. Jeg kan ikke lige huske det på stående, men jeg ved, at han får rigtig meget. Ja, så ikke sådan Alves-agtigt, men rigtig meget, ikke? Kunne der ske noget omkring Alves, altså apropos? Det har jeg slet ikke hørt noget om, at der skulle. Nej. Det tror jeg ikke. Okay. Der er slet ikke nu, hvor både Rosted og Maxø er væk, hvor man kan se, at der er en chance for at spille sig ind på holdet. Det kan jeg ikke forestille mig, at han så gør. Hvorfor skulle han gøre det? Og så er det jo bare ærgerligt, den der nok har det slemmest, er jo et eller andet sted egentlig Spence Limane, ved jeg tro. Den skød vi jo ned i går. Var det ikke i går? Jo. Det tror jeg. Ja, undskyld, jeg blander alle de her dage sammen i øjeblikket. Der har desværre for ham ikke på noget tidspunkt været noget bud. Så det er ikke Brøndby skyld i hvert fald, at han ikke er kommet afsted. Nej, okay. Far Sam, vil du ikke lige smide mig en sms igen, hvis du har mere guft til os i løbet af aftenen? Jo, jeg håber, det var okay det her. Det var så fint. Det er godt, så går jeg ud og tweeter det, så min chef ikke bliver sur. Det er så godt, vi får dem først. Far Sam. Tak. Vi snakkes. God aften, ikke? Ja, kebab til dig. Hej. Jo, tak. Hej. Nå, okay. Cirka 3,5 mille for Rosted med 6 måneder tilbage. Det der amerikanske marked, det der kanadiske marked, det er okay. Det er fint. Nå, hvis de vil betale. det var da langt mere, end jeg troede, vi havde fået for. Men jeg troede, det var sådan en skuffeaftale, hvor man siger, så overfører lige 500.000 danske til os, og så lader vi som om, det er en rigtig transfer. Men det virker jo til at være en reelt nok transfer. Altså, det er jo den værdi, som Brøndby lige har sagt, at der var tilbage i ham for os, og det har jo nok også været sandt nok. Altså, vi har mange centerforsvar, men der er jo også nogen, som der måske ikke lige har bidt sig så meget fast i sådan en startelver, så og man ved, at Rosted er en meget kendt størrelse, så man ved, hvad man får, hvis man smider ham på banen. Så når nu den er sikker, så vil jeg også godt sige altså, tak til Rosted, altså jeg synes, han har gjort en god indsats ude i Brøndby. Han har gjort det, som der er blevet bedt om, og han spiller også en rolle i vores mesterskab, og gav den åndssvage polak en flot behandling i første derby derinde, efter han var skiftet, så det kan vi kun takke ham for, og så held og lykke i Canada. Ja, men hvad siger du til prisen? Jamen, det er langt over. Om det så er de kanadiske eller amerikanske dollar, så er det over, hvad jeg havde forventet, vi kunne hive ud. Det var meget interessant, hvis det ved jeg ikke, om han har været fremme, men om han var en designated player. Fordi så er det jo vel også en ret fin løn, han kommer til at hive hjem. Ja,
Jeg kan jo lige gentage, fordi jeg kan forstå, at streamet har været lidt on-off så til dem, der sidder derude. Men vi har i hvert fald lige haft fat i Farsam fra BT, som melder til os, at Rosted er solgt til Toronto for cirka 3,4 ifølge valutaomregneren millioner danske kroner. Og undskyld selvfølgelig for, at streamet ikke kører optimalt, men jeg ved, der bliver arbejdet på sagen. Men Frederik Winther er Brøndby-spiller. Ja. Ja, hvad kender vi til ham? Kender I noget? Jeg har snydt lidt. Så jeg ved alt. Jamen, han er vist venstrebenet, ikke? Jo. Og på den måde giver det jo fin mening at have noget opbakning, fordi at, selvom Rosted er højrebenet, så blev han meget brugt på venstre side. Så når Rosted nu er gået ud, så giver det jo fin mening at også have en backup der, selvom det kunne lyde på... At det lyder som om, at det ikke bliver med det samme, at Lauritsen kommer til at tage pladsen. Men en venstrebenet som backup, det giver fin mening. Nu ved jeg ikke, om der har været noget fremme, om der er noget i aftalen omkring en mulig indfrielse af en klausul eller noget andet, der gør, hvis man vil forlænge det her. Men jeg ved, at de har kigget efter en venstreben og midtstopper længe. Og ham her, han kan godt være en rigtig fin tilføjelse til det midtstopper-team, vi har i forvejen. Der er ikke nogen tvivl om, at Rasmus Lauritsen er hentet ind som leder. Det er Winther ikke på samme måde. Han er jo en relativt ung fyr, gjorde det super godt i Lyngby, men er jo også igen en, som skal vise, at han kan tage skridtet op. Jeg ved godt, han er på kontrakt i Augsburg og så videre, men det er noget andet at spille for Brøndby, end at spille for Lyngby, når vi taler sådan danske vilkår. Men spændende det her med at få en venstre benet ind, og jeg er sådan lidt på lidt tv-køkken-agtig manér, så har jeg altså snydt lidt og kigget lidt nærmere på ham her, Frederik Winther. Han fik sit gennembrud i Lyngby i 1920-sæsonen, efter at have snuset lidt til det med en 8-10 kampe i første division sæsonen forinden. Han er ikke sådan udpræget på fart, hverken hurtig eller langsom, så han er ikke sådan en tjempe-type. Han er en venstrebenet quarterback, der kan slå diagonaler fra stående med fuld kraft. Han er teknisk stærk, han driver gerne bolden frem ved jorden, så på den måde er han også en lidt anderledes type end Rasmus Lauritsen, i hvert fald i forhold til den del. Han har ikke så meget erfaring, fordi han slog igennem i Lyngby, men kun spillede 6 kampe over cirka halvanden sæson for Augsburgs første hold. Så har han spillet i regionalligaen for deres, hvad hedder det der, andet hold eller sådan noget, de har. Han har ikke haft nogen skader af betydning gennem karrieren, og han er en midtstopper, som kan spille både yderst til venstre, hvis man vil spille med 3 nede bagved, hvis Jesper Sørensen vil det, eller som en del af en traditionel 4-bak-kæde. Han har gjort begge ting. Jeg tror, hvis han er 22 år gammel, ikke? Skal han jo være. Hvis ikke du er norsk, så skal du i hvert fald være 22 år gammel, for ellers så kommer du sgu ikke på kontrakt. Må ikke vi finder en nordmand i hans stamtræ? Jo, altså. Men, må være, hvor procent nordmand at finde der. Så kan vi godt forsvare. Ja, vi skal have det der My Heritage på alle. Der er noget norsk i alle dem, så vi henter det. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men det tyder i hvert fald på, at det bliver en done deal. Vi holder selvfølgelig øje. Det kan være, Patrick måske lige kan give os en opdatering over fra Transferland. Midtjylland har fået deres midtbanespiller fra Egypten. Den er blevet officiel. Er det ham skandalemanden? Så langt har jeg ikke været at google det. Ja. Jeg har læst mig til på tipsbladet, at han har lavet mange skandaler. Det er ham, der har fået sådan, du har 12 karantænedage her og 8 der for at sparke træner ned og sådan, alt muligt sindssygt. Ja. Velkommen til heden. Ja. Og Ekstrabladet melder også Midtjylland tæt på at hente den angriber, deres nye nier skulle komme på lejeaftale fra Hapoel Sheva også. Så de har fundet et marked dernede i hvert fald. Og så sender Viborg Jonas Thorsen til Sønderjyske. Og så fortæller TV3 Sport, at AGF vil have 65 millioner for Jan Bisek. Frankfurt kom med et bud på 40 millioner før lukketid, men det tyske vindue er lukket. Okay. Jamen, så ryger han da i hvert fald nok ikke til Brøndby, skal vi bare sige det sådan.
Okay, det var cool. Lidt, mens I lige har snakket. Ja. Her om, om 10 minutters tid, så skal vi ringe ud igen. Der skal vi ringe til vores venner i, i Aarhus. Bare lige til, til teknikken, så ved I, cirka 20.40, der ringer vi til, til Rød Cecil, som mailen hedder, og drengene op på Unomars. Fordi vi har nogle venner siddende i, i Aarhus, som også holder Deadline Show, og de sidder faktisk og ser på os lige nu. Sådan lidt random, men de ser på os, og lige om lidt, så skal vi se på dem. Og de sidder i Aarhus. Det der med at være Brøndby-fan i Jylland og i Aarhus, det skal vi høre dem lidt om. Og så skal vi også høre dem lidt om, altså, bliver Peter Bjur så et good standing hos dem, når han sådan flytter tættere på dem, men skifter væk fra Brøndby? Og skal han klippes hos Unomars nu, eller hvad? Og hvad er der ellers af rygter fra frisørsalonen? For det er en frisør og en bar. Så dem stiller vi om til snart også. Så indtil da, så kan I jo lige sætte et ord på midtstopperkonstellationen, som den så tegner sig nu. Fordi Andreas Marksø har vi sagt farvel til. Sigurd Rosted siger vi tilsyneladende farvel til. Lauritsen ind. Vinter ind. Det er godt. Jeg er lidt uenig med Fassam om, at hvorfor at Alves skulle se det som et kæmpe, kæmpe plus, fordi jeg synes, det er et ret kraftigt signal, at man skiller sig af med to forsvarsspillere og henter to ind, på trods af, at det er et sted, hvor vi har snakket om, at vi er godt besat. Lige nu ser jeg nok Alves ligge bagerst i køen, når man tænker Ludvig Vrå med, men jeg ser ham i hvert fald som på en femteplads i den konstellation, og det må jo, når vi nu får Lauritsen op i gear, så tænker jeg stadig, at det er Tjempe og Lauritsen, der er tænkt som første valg. Og Frederik Winther må jo nok acceptere, at han har fået den rolle, han nu har, når du har på et kort lejeophold, så ja, så nu må vi se, om det bliver det, men det tyder det på. Ja. Ja. Men altså, hvad siger du, Mads? Fordi jeg tror, det var i sommer, der gik jo en lille smule rygter om, at Alves til Lyngby måske på en lejeaftale. Altså, jeg er faktisk enig med Aske. Jeg synes også stadigvæk, han er relativt langt fra, i hvert fald en startplads. Så det kunne vel stadigvæk godt give mening med en lejeaftale. Ja, sagtens. Altså, jeg synes generelt, at hele forløbet med Alves, det har jo været lidt mærkeligt og også meget uheldigt, altså personligt for ham. Han blev hentet til et nogenlunde beløb, og jeg ved, at han går til en rigtig god løn. Han var nærmest lønført. Ja, det kunne du høre på Farsom. Altså, han får mere end Gammelby. Ja, og Gammelby får i hvert fald, ja, mange penge. Jeg synes, jeg har hørt noget 400 et eller andet. Nej. Nærmest. Jo, for Alves. Nej. Jo. Nej. Er der ikke nogen, der kan sige ham imod? Det får han da ikke. Jo, det gjorde han. Der er da ikke det nogen, der han får så meget i Brøndby om måneden. Jo. Nej. Jamen, Nana, det passer. Det tror jeg ikke. 400 over 400.000 om måneden. Vi kan også godt sige 380, det er stadig vanvittigt, altså så mange penge, men han får i hvert fald rigtig, rigtig mange penge. Altså, kan I ikke lige slå det op eller et eller andet? Det okay. Altså, du lyder vel ikke helt usandsynligt, hvis vi skal komme hjem fra West Ham. Vi har brug for GFO. Ja, præcis. Vi betaler vores lønninger. Okay. Ja, altså kun til at dække Frederik Alves løn. Fordi han var jo klart tiltænkt som ham, der skulle ind og erstatte Marksø, når han engang var afsted. Marksø blev så lige et år, halvanden mere, end hvad der var forventet. Det er uheldigt, men man kan sige, at altså, de gange, hvor Alves er kommet ind, der har man jo godt kunne se nogle af grundene til, at man har hentet ham, men han virkede jo heller ikke som den helt klare afløser der. Og nogle uheldige skader, og ja, altså, hvis han kunne komme afsted på noget leje, ville det være super optimalt. Han kunne få noget spil i benene, og man kunne også få set ham ordentligt an. Plus, at hvis det viser sig, at han ikke har en rolle at spille i Brøndby, så bliver han jo også nødt til at have noget spilletid et eller andet sted, fordi ellers så bliver han endnu sværere at komme af med. Nu har vi kunne se det med hele situationen med Gammelby. Han har været her i 4,5 år, og nu ender vi sikkert med at skilles med ham gratis, ikke? Hvor han bare får udbetalt det sidste af den løn, han har til gode, og så kan han tage sit gode tøj og skrive kontrakt med nogle andre. Er det der Frederik Winther i Brøndby? Eller er det faked? Nej, det skulle vist være. Ja, det kommer jeg det er forhåbentlig kampen bagved, jo. Ej, det håber jeg ikke. Patrick, var det dig, der sagde noget? Ja, jeg så nogen kommentarer. Er det et rigtigt billede af Frederik Winther? Jamen, det skulle vist være ham i FCK, tror jeg. Var det nogen, der skrev? Nej! Nej. Lige præcisere, det var en B103, tror jeg, med et det dumt logo på. Det er lige meget. Jeg går lige ind og undersøger det der. Kan I ikke tale lidt om det her lille forum snakker det må så godt være Brøndby-trøjen. Altså, jeg kan ikke overskue en til Nicolai Wallis-sag.
Nej, det er også det, jeg tænker. Det er ikke game på det. Kan I ikke snakke lidt om Maxø? Jo. Og det hul, han efterlader. For der er ikke nogen tvivl om, at han efterlader et kæmpe hul. Han efterlader et kæmpe hul, og det er jo også derfor, at man har kigget lidt rundt i omklædningsrummet og tænkt, at der er nogen her, vi kan give femmer og et anførerbind, og så være rolig med det. Det var der ikke, så man gav anførerbindet til Mads, og så gav man så femmeren til Rasmus Lauritsen, der er kommet ind. Han har tagget sig selv som ham i den forkerte trøje. Jamen altså, så må vi da bare gå ud for, at han har det tykke fingre og ramme forkert. Altså. Og Mathias Mostrup er den anden. Nå. Nå. Der var han også. Det tænker vi ikke på. Nej, tag noget mere om Maxø. Ja, vi snakker mere om Maxø. Eller Lauritsen. Så det var klart og tydeligt at se, at da Maxø røg afsted, så skulle der en stærk mand ind, og det blev Lauritsen. Der har noget alder, noget erfaring, og jeg antager, at vi har scoutet ham så godt, så man føler sig rimelig sikker på, at man kan sætte ham ind i nogenlunde samme rolle, og han vil kunne performe. Jeg skulle til at sige med det samme, men det blev så fra slut februar, midt marts-agtigt. Men så er det jo så også fint at se, at klubben også reagerer på det, når de også så igen kigger rundt og ikke kan se, at der er den kvalitet, der er nødvendig til at kunne gå ind og agere backup for det, og så henter en ekstra mand ind. Og hvis man også har jaget den her venstrebenet, så giver det jo også fint nok mening, men det virker bare lidt rodet med de der lidt de kortsigtede lejeaftaler for at fylde et hul, der er opstået pludseligt. Der ser jeg jo gerne, at vi reagerer lidt mere langsigtet. Jeg ved jo så ikke, om der er noget option med, eller et eller andet, hvis det viser sig at være et godt match. Det kan jo godt være. Det kan sagtens være. Indtil videre, så lyder det jo mest bare som en lejeaftale frem til sommer, hvor han måske skal agere umiddelbart backup, indtil Lauritsen er klar, og så ryger han ned sammen med hvem end der ligger der som 4-5 værd. Ja, undskyld. Ja. Men det er jo, altså, og vi har også snakket om det, at Maxø i efteråret har jo ikke vist, at det er på banen, at vi kommer til at savne ham. Forstået på den måde, at vi er gået over til et firemandsforsvar, har jo vist, at det i hvert fald ikke er der, hvor han shiner mest. Men det har jo klart været i omklædningsrummet og i træningslokalet, at det er der, hvor man måske mest har frygtet, at hullet vil blive stort. Ja, altså sådan, at det der umiddelbare savn vil være. Præcis. Og den rolle kan Lauritsen jo godt tage med det samme, uagtet at han, ja, klar, at han altså ikke lyder til at være klar til 90 minutter. Det kunne lyde som om, han er i hvert fald klar til at spille bold. Og så skal vi også huske, at nu har vi Mensa tilbage, som, og det, så kan vi altid snakke om tilfældigheder, men det gik lidt ned ad bakke fra nærmest, da han blev skadet. Så han udfylder nok også en rolle. Så jeg synes, at hvis jeg kigger rundt på, truppen, så synes jeg, at jeg kan se mange navne, som sagtens kan løfte det her ansvar. Men det er vigtigt, at Mensa kommer tilbage på det tidspunkt, hvor han gør, fordi ja. Jeg talte også med ham efter den her træningskamp mod Elfsborg, hvor han fik comeback, og han var jo så glad, selvfølgelig. Men vi talte også om det her med, at når Maxø nu forsvinder, jamen, men så er det altså endnu mere på Mensa, ligesom at være ham der, altså the guy i omklædningsrummet, der får det til at hænge sammen. Og der sagde han bare, det kan du bare ikke, når du er langtidsskadet, fordi du er ikke en del af holdet. Altså, du er ikke i omklædningsrummet, når de andre er. Du er i styrke, når de andre er ude, så er du hjemme, når de andre er ind. Altså, så du kan bare ikke udfylde den rolle på samme måde, når du er skadet. Så han får en enormt vigtig rolle her i foråret, i forhold til truppen nu, hvor Maxø er væk, Rosted er væk, for de to, de har været de primære ledere i omklædningsrummet, især når man tænker på den sådan verbale måde at være leder på, fordi Radosevic er også en leder, men det er på en anden måde. Ohi er også en leder, men det er nok også på en lidt anden måde. Så Mensa får en vigtig rolle. Uden for banen, så må vi så se, om han kan mase sig ind på holdet og også få en vigtig rolle inde på banen. Men det må tiden jo, vise. Nu ringer vi til drengene lige om lidt i Aarhus, hvor Peter Bjur nu spiller. Vi talte altså også lidt om det i Brøndby i går, men jeg blev nødt til at sige det igen. Jeg synes stadigvæk, det er mærkeligt. Jeg synes, det er mærkeligt, at han skal skifte til AGF. Ja, yes, altså. Og det sagde jeg også i går. Jeg ville gerne have set ham skifte til en klub, hvor jeg sådan følte, jeg hele hjertet kunne håbe det bedste for ham. Det kan jeg altså ikke i Aarhus. Han kan få personlig succes og score hat-trick i et 6-3 nederlag. Hej! No way! Ja, ikke mod os. Nej, men det måde, i en eller anden kamp, så er det fint, at han laver hat-trick, og så kan han have shine så meget, at han bliver solgt, når AGF rykker ned. Ja, hvad er det, AGF'erne altid synger?
du er og bliver et Brøndby-svin, ikke? Jo. Og hvem har de nu? Patrick Mortensen, Brøndby-svin. Peter Bjur, Brøndby-svin. Ja. Har de flere Brøndby-svin? Nej. Tingager, et Brøndby-svin. Frederik Tingager har også været i Brøndby. Jo. Jo, ja, jeg synes bare, det er lidt sjovt. Altså, det er lidt sjovt. Skal vi ikke prøve at ringe til drengene i Aarhus og høre, hvad de tænker? Jo. Om Peter Bjur. Kan vi det? Vi prøver. Hvor er det? Kan vi se dem, eller kan vi kun høre dem? I skal tænde dit kamera, Rasmus. Det vil jeg, jeg prøver. Vi vil se dit smukke ansigt. Tak, skal du have. Og Thor. Thor har sat sig i sofaen og sidder med en meget stram Peter Bjur-trøje på og siger, at det er hans bidrag. Okay. Er det en AGF-trøje, eller er det en Brøndby-trøje? Nej, det er en Brøndby-trøje. Okay. Men kommer vi til at kunne se dem? Mm. Vi kan nok se jer lige om lidt. Hov, der var I! Hey, Camilo og Rasmus, Uno Mars, er der gang i biksen? Ej, en flot kop. Ja, det er der. De andre, de sidder lige oppe ovenpå, så de hører, hvad vi siger, så vi ikke lige forstyrrer dem i arrangementet dog. Er der gang i den? Ja, der har været lidt udfordring med livestream, men der er... Ja, det har vi hørt. Men nu kan vi høre det. Men har I hørt vores snak om Peter Bjur? Ja, vi har fulgt lidt med. Det har vi... Og det er jo sådan lidt en sjov snak, ikke? Fordi, nu er han herovre, og ja, det er sgu lidt specielt. Har du det, altså Rasmus, har du det også stramt med det? Jeg har det stramt med, at han skal spille i AGF. Altså, det har jeg jo lidt, ikke? Altså, det kommer lidt an på, hvilket scenarie det bliver, for jeg synes et eller andet sted, det er et godt skifte for ham, og jeg synes, han skal have lov til et skifte, som han har lyst til. Han og ham og hans familie har gjort meget for Brøndby, og må ikke alle affinder sig med det skifte i sidste ende. Men det kan selvfølgelig, altså lad os nu sige, at han bare brænder banen af og bliver en AGF-legende, det vil jeg have det svært med. Ja, præcis, og det er jo derfor, normalt så ønsker jeg alle Brøndby-spillere det bedste, også når de skifter. Men den her, den er svær, synes jeg. Ja, han må gerne få succes, men helst ikke for meget. Nej. Kan I ikke lige fortælle lidt om Uno Mars, nu hvor vi har jer igennem? Jo, vi er jo en nu officiel Brøndby-bar, siden du har været dernede og besøgt os i hvert fald. Og der er kommet lidt færre AGF-spillere, end siden vi var igennem sidst. Sorry. Men Mike Brink var forbi i dag og blev klippet. Så der fik vi en lille snak om jeres fine podcast om ham. Havde han hørt den? Ja, han har hørt den. Ja, jeg sendte den til ham. Nå, hvad synes han? Jamen, han synes, I var inde på noget af det rigtige i hvert fald, at I kunne se, hvor meget han lavede på banen. Han skulle lige klippes, inden han skulle på træningslejr i morgen med Silkeborg. Og okay. De skulle spille kamp i aften imod Aarhus Fremad. Og jeg sagde jo til dem, at de var jo lidt gode. Ja, gud, mand. Ja, det lyder ikke lige frem på maksimum, at der er et skift op over, lad os sige det. Nej. Nå, det er I vel lidt ked af, tænker jeg. Ja, det er vi sgu lidt ked af. Ja. Hvad synes I om transfervinduet indtil videre? For Brøndbys vedkommende? Vi synes det er godt, der er blevet solgt lidt ud. Altså, der skal gerne nogle flere spillere ud, synes jeg. Det ser spændende ud, det der kommer ind. Altså, jeg er lidt sådan, jeg er måske lidt dunken ved, hvor mange centerbacks vi skal have ind. Og jeg synes måske, at ham her Vinter sådan lidt af flere grunde måske lidt en sådan lidt spændende lotto-kupon. Det kan også vise sig at blive en rigtig træls case på flere områder med hans der hvor han kommer fra og så videre. Men indtil videre, så er jeg da ret positiv over de tilgange, vi har haft. Og jeg er rigtig glad for, at vi har fået Maxø og Rosted shippet godt videre til nogle gode klubber. Så kunne jeg jo godt håbe, at vi, øh,
vi turde tage endnu mere fat i den gamle stamme, og måske fik skiftet endnu mere ud der, men lad os se, hvad der sker i de næste timer. Du har et håb om, at Radosevic, han har hjemve, er det ikke rigtigt? Jeg vil gerne, jeg så ham gerne tage en tur hjem til Kroatien og få lidt mindre i løn, men få noget bedre mad, og så havde vi plads til en ny spiller der. Der hedder Mark Brink, ja, maybe another time. Kan vi ikke, altså, må vi ikke lige få Thor ned i den der flotte Bjur-trøje, lige her hans ting? Han er jo, Peter Bjurs største fan, og jeg er ret interesseret i, hvad han tænker om det her lorteskifte. Ja, men det er vi næsten nødt til. Ja. Jeg har forhørt mig lidt hos nogle AGF-fans, hvad de tænker. Og hvad hedder det, de er jo sådan overvejende positive, dem jeg har snakket med. Og det synes jeg er et godt tegn. Det er dejligt at opleve, at de tager godt imod. Ja, sådan, Thor. Man håber jo også, at han bliver taget godt imod, trods alt, ikke? Om det tror jeg, han gør. Det tror jeg, han gør. Ej, der var han jo. Hej, Thor! Hej, Nana! Ja, den er så godt stram, den trøje der. Altså... rigtig, rigtig, rigtig stram. Ja, må vi lige se ryggen? Må vi lige se... Vent lige om. Altså, vi kan se din ryg. Nej. Ja. Okay. Vi troede, I har joket lidt i Sydsidens Stemme, at han skulle til OB måske. Ja. Nu skulle han til AGF. Det er jo 10 gange værre. Ja. Ikke? Er det ikke det? Nej, der er jeg ikke helt. Jeg har jo boet i Odense de 3 år i Vandsøl, så jeg er blevet grovmobbet i Odense. Ja, det er jeg ikke så god til. AGF, det er kun det tredje værste, så for mit vedkommende i hvert fald. Okay, men hvad tænker du, nu er han væk? Jamen, ja, nu er han jo noget tættere på, så jeg overvejer simpelthen bare at købe ud og hente mig og køre ham hjem igen. Det er ikke for godt. Han skulle have været blevet, og de vil åbenbart ikke i top 6, siden de smider vores guld fra gaden. Så sådan er det jo. Nej, man kan sige, at det største problem i den her transferkabale er jo nok, at AGF har solgt Sebastian Haugsner. Ja. Fuck, Ken Hade. Ja, det er et stort tab. Det er det. Er de glade i Aarhus, eller hvad? Fordi vi græder jo herover. Altså, de AGF-folk, jeg har snakket med om Haugsner, synes jo, at han er sådan lidt error-prone. Han har jo været en fin spiller, men han er bare tiltrukket af fejl. Og jeg tror egentlig, det er... Især mod Brøndby. Og jeg tror, de er meget godt tilfredse med at slippe af med ham. Det tror jeg også er en god handel for dem. Ja. Men det kunne jo være, at CV i sin næste, sådan, vi skal have en midtstopper mere, Ros, skulle kigge mod IFK Nordkøbing. Er det der, han er skiftet op? Ja. Så kan vi jo bare hente Haugsner. For helvede. Hvad vinder vi lortet? Eller lortet? Men han vil jo for altid være forbundet med vores mesterskab. Ja. Så, ham og Ure. Det er... Jeg så også, der var en masse søde Brøndby-fans, der også lige var inde og skrive på AGF's tweet. Tak for mesterskabet 2021, og fik sendt ham godt afsted. Så det var dejligt at se. Fik sendt ham godt afsted. Ja. Thor, hvad er din vurdering af Brøndby's transfervindue indtil videre, altså når man ser bort fra den fadese, det er, at de har solgt Peter Bjur? Ja, det er en kæmpe fadese, men udover det, så vil jeg godt have nogen ud. Altså, jeg behøver ikke flere ind, men jeg synes, vi er mange, og jeg synes, vi trænger til at få dem skiftet ud. Eller ikke dem, men nogen ud. Der er for mange, der er lidt det tynde øl for mig, så jeg ser gerne en masse afgange. Og så ikke flere vikingspillere, ikke flere centerbacks, så er jeg på. Jeg vil jo arbejde benhårdt for, at vi når vi laver næste transfer deadline live show, så vil jeg have Vikingbus som partner, som sponsor. Kunne det ikke være grineren at have Vikingbus holdende, altså udenforan, og så når den næste 22-årige Viking Stavanger-spiller, han kommer stavrende ind, og der kan lige blive kørt ud til os i en Vikingbus. Altså, det vil kunne noget. Det vil kunne noget. Dreng, har en god aften derovre? Det synes jeg, vi har. Det er rigtig hyggeligt, og det er fedt, at der er nogen, der gider bakke op om sådan et arrangement her. Nu er vi en 10 stykker, der er samlet op ovenpå. Og sidder og hygger og følger med og
det er jo fedt. Altså, det er jo fedt, at vi kan gøre sådan noget herovre, synes jeg. Det er så fedt, og hvis man nogensinde er på de kanter i Aarhus, så kig ud til Uno Mars og få en, hvad kalder man det, en fresh fade, eller hvad? En frisk fade. Jeg er stadig ekspert den der, du kan jo se på mig og Thor, det kniver lidt. Ja, man kan eller en øl. Man kan få nogle ja. Nye udsigt. Godt. En frisk fade. Yes, helt sikkert. Tak fordi I var med igennem hos os. Hvis nu der det hele eksploderer senere, så kan det være, at vi ringer igen. Men ellers så håber jeg bare, I får en hyggelig deadline day. Hvis du får sendt ham min vikingbus over mod Vestegnen, så ring lige. Det gør jeg lige. Okay. Tak for nu. Så tænker jeg lige, at vi hopper over til Patrick for at høre, om der er... noget nyt fra Vestfronten? Ikke det helt store. Der er en masse løse rygter i Europa, og så har Lyngby hentet en spiller i Vendsyssel. Og ja, det er måske det mest spændende, der har været, mens vi lige har været igennem til Aarhus. Okay. Og vi kan jo også sige, hvis man interesserer sig lidt for det der top 6-ræs der, så var AaB jo... I pole position til at signe Oliver Appelgaard, men han har valgt noget andet. Ja, lige inden vi gik på, blev han officielt præsenteret i Verona i Italien. Så, forstår jeg altså godt. Ja, så der var lige en lang næse til Nordens Paris. Ah, bror, hvis I skal vælge mellem at bo i Aalborg eller i Verona. Det var Aalborg, ja, det der. Ja, jeg har lagt Verona. Ja, ellers er der ikke noget, noget nyt, Patrick? Nej, ikke så meget, der rører sig. Jeg holder lidt øje med de store transferguruer. Ja. Du tror da ikke, at det er Fabrizio, der breaker, at Gammelby ophæver Brøndby, gør det? Nej. Okay, så bare lige holde øje med far som også, ikke? Så kan jeg lige vende over til jer to. De to herrer fra, eller de tre herrer fra det aarhusianske er jo meget enige i, at der skal noget ud. Altså, hvem tror I realistisk kan ryge ud i dag? Vi har talt lidt om Gammelby, men hvad med en spiller som Marinus Larsen? Hvad med Oscar Falenius? Altså, hvad med Bjørk? Hvad med Divkovic? Hvor står de i det her? At de spillere, du nævner, så tror jeg nok mest, det er, hvis man vil gøre noget ved Divkovic, hvis man... Jeg tænker, at han skal ud på et lejrehold, og så er det i aften for ham. Men for mange af de andre, så er der jo nogle markeder, hvor jeg tænker, at der vil være oplagte for dem, som stadig er åbne, når vi lukker her i Danmark. Ja, og altså, jeg tror, at hvis der skulle have været tale om nogle lejeaftaler til nogle af de yngre spillere, Marinus Larsen og lignende, så er det nogen, der typisk falder på plads lidt tidligere. Så det har jeg de store forhåbninger for. Jeg tror egentlig, at Divkovic, han har jo haft en... nogenlunde træningskamp. Og når vi ikke får den hurtige angriber, som vi er på jagt efter, så tror jeg godt, CV, at han vil holde fast i så mange offensive kort som muligt, selvom Divkovic jo ikke er angriber, men det synes CV jo lidt, han var. Så må det ikke, at han bliver og får en eller anden rolle at spille, og så tror jeg egentlig, der bliver meget stille ud. En ophævning med Gammelby virker som det mest sandsynlige, der overhovedet kommer til at ske. Ellers, altså, jeg tænker også, der havde været lidt på vandrørende hister her, hvis der var noget... men der har været mystisk stille med spillere ud over dem, som der var forventet med Marksø, og så Rosted, der har været lidt om. Så det bliver desværre stille ud, men må det ikke, der kommer en større oprydning hen mod sommeren, hvor der også er nogle udløb, kan jeg forstå. Jo. Nu stiller jeg lige spørgsmål, som det kan være den eneste, der har behov for at besvare. Men når de snakker om dispensation fra Gammelby, er det så det her med, at han har været i for mange klubber på for kort tid? Ja, man må vist nok repræsentere to klubber per sæson. Så derfor skal man søge dispensation, hvis han skal repræsentere Silkeborg også. Yes. Ja. CV er tilsyneladende blevet filmet forladet stadion ved Brøndby. Ja. Nu klokken jo også lidt i 9. Han skal også hjem og sove jo, altså. Ja. Han har jo fået lukket det, han skal jo. Det var altså en time tidligere, sådan, end jeg havde forventet, at han havde lukket transfervinduet. Jeg havde godt tænkt, at han lige sådan 5 minutter i 8, så gik han lige ud og sagde, det var det. Vi lukker os lukker for i dag, og så tager ellers hjem. Nu gider han ikke at sige det. Nej. Ja. Hvad fanden kan han ellers skulle? Det kan være, han skal ned og hente en kebab eller sådan noget der.
Han blev småsulten. Køkkenet er lukket. Eller vinter i lufthavnen. Har vi nogen folk i lufthavnen? Ellers må jeg lige melde ind på, på den her hotline. Altså, han må vel lande på et eller andet tidspunkt, den gode Frederik Winther. Ellers så tænker jeg lige, at vi, hvis, medmindre I har flere tilføjelser til snakken om, om transfervinduet, som det har tegnet sig indtil videre. Nej, ikke som sådan. Ja. Se, vi har forladt stadion. Med taske, har jeg lige fået at vide. Okay. Så enten så skal han ud og signe dokumenter et andet sted i byen, eller også så skal han bare hjem og have en øl, ligesom os andre. yes, men så lad os lige tage et par minutter med nogle videoer, som handler om Brøndby. Og så kan vi lige få rokeret rundt i panelet her. Og så er vi tilbage om 4-5 minutter. Yes. Jeg vil gerne sende en Brøndbjørn i dag til Ohi. Og Anders, jeg havde faktisk glædet mig til også lige at få dit take på ham som tidligere angriber. Altså her har vi jo bare fået en rigtig angriber. Ja, altså han er jo det, som jeg kalder til stede inde på kontoret. Altså der er ikke så meget digedar. Han er oftest kun inden for feltets bredde, ligger ikke og laver løb ud i siden for at kræve bolden. Han ved godt, hvor hans job er. Det er inde på kontoret. Klinisk afslutter er til stede derinde, og han får selvfølgelig sendt Mathias Kvistgaard og Divkovic langt, langt, langt ud. De kommer slet ikke til at spille fodboldkamp. Vi var deltid, ikke? Jeg arbejdede på det tidspunkt, tror jeg, inden jeg blev fuldtid i Brøndby arbejde. Jeg har både arbejdet med at køre pizzaer ud og på min knaller, på min Puk Maxi, og Scott, som jo kommer til at være et ansigt udad til fra de nye ejere. Hvordan kommer dit samarbejde til at være med ham? Han har jo nogle ekspertiser. Det kommer til at være Scott. Der laver alt. Og det kommer til at være rigtig Scott. Nej, eller godt. Nej, det var en lille joke. Ja, altså en spiller som Daniel Vass for eksempel. Mm. Hvad har han betydet for dig, men også for holdet i forhold til nogle af de her ting, du taler om? Ja, det må du aldrig nogensinde sige til ham. Men, altså, jeg ved ikke, om han hører den her podcast. Men nej, det vil jeg ikke håbe. Men altså, jeg har jo ligesom startet den her steam med starter, siden han kom ind i den her OB-kamp på hjemmebane. Det var ligesom det vendte for mig i den her sæson her, hvor jeg synes, det har set godt ud. Siden den kamp har jeg haft et stabilt niveau, så det er klart, at det var så også der, han kom. Så det er jo klart, at det kan jo godt være, at det har jo nok haft en positiv indflydelse. Men du har jo altså jeg har spillet med det her Brøndby-hold af Hvad skal jeg spørge ham om? Det er så et af vores fem vuggestuebørn, der er derovre. Hvorfor bliver du hjem, Mads? Det ved jeg ikke. Det er Max, der kalder mig Diff. Okay. Han er kun af sølvkåren i FIFA. Jeg vågnede op en dag, efter det har stået på i rigtig lang tid, og hver dag var sådan, kan vide, om jeg kan træne i dag. Jeg var slet ikke, jeg havde ikke nogen en hel uge, hvor jeg trænede. Jeg var hele tiden lidt indenfor og lidt ude, så jeg kunne ikke rigtig komme på holdkortet, fordi at mit knæ, det var som det var, og Randers var rigtig søde til at lave et program for mig, så jeg ikke behøvede at træne med hver dag. Men lige pludselig slog det mig også bare, at jeg kunne mærke, at jeg ikke rykkede mig, efter de så lavede. De selvfølgelig opererede min menisk, men så lavede de et lille indgreb igen og gik ind og kiggede. Og så lige pludselig vågnede jeg bare op og tænkte, at der er simpelthen for langt til, at jeg kan nå at spille en hel sæson. Altså jeg kæmper for at spille reservekampe, og det gjorde jeg så. Jeg spillede 2-3 reservekampe, hvor jeg fik 45 minutter, men at kunne spille 90 minutter 1-2 gange om ugen, der lige pludselig så jeg, at der var simpelthen for langt. Pastor!
Vi var deltid, ikke? Jeg arbejdede på det tidspunkt, tror jeg, inden jeg blev fuldtid i Brøndby, arbejdede, har jeg både arbejdet med at køre pizzaer ud og på min knaller, på min Puk Maxi. Og jeg vil gerne sende en Brøndbjørn i dag til Ohi. Og Anders, jeg havde faktisk glædet mig til også lige at få dit take på ham som tidligere angriber. Altså her har vi jo bare fået en rigtig angriber. Ja, altså han er jo det, som jeg kalder til stede inde på kontoret. Altså der er ikke så meget digadar. Han er oftest kun inden for feltets bredde, ligger ikke og laver løb ud i siden for at kræve bolden. Han ved godt, hvor hans job er. Det er inde på kontoret. Klinisk afslutter er til stede derinde, og han får selvfølgelig sendt Mathias Kvistgaard og Divkovic langt, langt, langt ud. De kommer slet ikke til at spille fodboldkamp. Jamen, velkommen tilbage. Der er blevet skiftet en lille smule ud. Ikke så meget. Du er her endnu, Mads. Yes. Er du kommet på banen, Jonathan? Ja, tak. Og jeg har fået æren af at agere gæstevært, kan vi kalde det, så en anden lige kan få sig en velfortjent puster. Vil sige, overlæggeren på det her er jo, at vi skal snakke lidt om de spillere, som vi har fået ind. Det kan være, vi skal snakke en lille smule om ham, Frederik Winther også. Og så skal vi lige vende, hvor står vi henne sådan med Brøndbys fanscene. Der var jo som bekendt et stormøde i søndags, og jeg ved, at du var der, Jonathan. Ja. Var du der også, Mads? Ja. Jeg var der desværre ikke. Jeg så det hele på live. Fremragende live af 3 point. Super live af 3 point. så langt, så godt. Men jeg tænker, at vi kan lige starte med at høre, Patrick, er der sket noget som helst? Ingenting. Der er virkelig stille i Danmark og Europa lige nu. Ja. Vi håber, det er stillhed før stormen, ellers så... Ja, vi kan jo selvfølgelig snakke alt det, vi vil, men lad os se. Og du bryder selvfølgelig bare ind, hvis du har breaking. Helt sikkert. Fedt. Lad os starte med at tale om Håkon Evjen, for du har både glemt. Kjempe spiller, som kommer. Nej, men... det har jo set godt ud, tænker jeg, det vi har set fra ham ind til videre. Hvad, han er jo købt ind som starter, tænker jeg. Ja, det må man sige. Og hvor efterlader det os? Jeg synes, det efterlader os et rigtig godt sted. Han ser dejligt fleksibel ud i sit spil. Nu har vi kørt nogle jobbesammenligninger, men det er jo det her med, at jeg tror, han kan spille samtlige af de første, eller de tre øverste pladser, ikke? Som ikke, altså bag angriberen. Og så de dybdeløb, der kommer fra ham, og fleksibiliteten i dem rundt om ham, det kommer til at se rigtig godt ud. Og så når man har sådan nogle spillere som Wallis og for den sags skyld Hedlund, som er ret kloge i deres måde også at navigere på banen og se spillet for sig der, så tror jeg, det bliver rigtig godt med de spillere, vi har på den sidste tredjedel. Hvad bliver det for en midtbane, tror du? Det bliver i hvert fald en midtbane med betydeligt mere dynamik for at bruge et buzzword inden for fodboldverdenen, kontra den, som vi havde her i foråret, fordi at han jo netop de sammenligninger, der er lavet med Jobbe, selvfølgelig er det store skås skudfyld, men sammenligningen er også berettiget, synes jeg, ud fra det, som jeg har set fra ham indtil videre. Han har villigheden til at vende med bolden op i banen og drive den, har også blik for sine medspillere, kan også noget på egen hånd med sin teknik. For mig har det lige noget af det, som vi virkelig har stået og manglet. Altså dem, ikke skruebrækker, men sådan nogle dåseåbner, altså når det er et forsvar, det ligger kompakt, så nogen, der kan få klemme bolden ind de rigtige steder, kan lidt på egen hånd. Det er jo der, hvor vi virkelig har kæmpet meget, fordi at i vores fase 1 og 2, der har vi været rigtig stærke. Vi kan flytte bolden godt rundt, og vi kan også få den op igennem første led i presset for modstanderne op på midtbanen og sådan noget, der rykker den rundt der, men... Når først vi kom ud på siden bredt og begynder at nærme os modstandernes felt, der har det været rigtig svært for os at bryde videre igennem. Der tror jeg, at FGN kan være en af de spillere, som der kan udvikle sig til at være nøglespiller for os, når det er, vi skal sætte ind i fase 3 og så blive målfarlige i samarbejde med nogle af de andre rigtig dygtige spillere, vi har. Nu har vi også en Nicolai Valius, han kan ligge og lege med. Nu har Valius også lige haft flere kampe, ikke fordi han ikke performer fra starten af, men... Jeg tror, at han kan være den brik, som der kan løse nogle af vores offensive kvaler, fordi at han har det, som Valius for eksempel ikke har. Det er farten. Valius, han
er hurtig, men ikke hurtig på samme måde. Så jeg tror, det kommer til at blive rigtig godt for os. Men vi skal selvfølgelig stadig lige huske at trække vejret. Han er 22 år i nordmand, og... Ja, selvfølgelig. Dem har vi set før. Selvfølgelig. Altså, dem har vi jo set før. Det kan både blive rigtig godt. Jeg kan faktisk huske, hvornår vi... Kan ikke rigtig huske, hvornår det sidste var rigtig godt, men det kan blive alt muligt. Men den højre hylde, som CV han talte om, det virker i hvert fald til, at han mente det i en eller anden grad. Det var måske en lidt lille skammel, han fik til at komme op på den hylde der, men det kan jo være, at han finder en større skammel frem til sommer. Jamen, altså, det er jo en spiller, som angiveligt i hvert fald er blevet... ja, han har jo selv afvist Manchester City, ikke? Jo, det kan jeg godt forstå. Det, ja, jo. Det er jo en, tænker jeg, relativt høj hylde. Nu sådan det præcise tidsbillede på, hvornår det skete og så videre, det har jeg ikke helt styr på, men i hvert fald havde han jo en... Altså en voldsom sæson i Eliteserien, inden han røg til Alkmaar. Og hvis han kan finde noget, der bare minder om det niveau, så tror jeg, vi er langt. Men noget, jeg tænker med ham, er, vi har virkelig mange spillere til den midtbane efterhånden. Ja. Og nu har vi jo i forrige time analyseret lidt med, hvad der sker i det vindue her. Men der er ret overbefolket lige pludselig, ikke? Det er der sådan helt generelt, men også med gode spillere, som man vel egentlig gerne vil starte med. Men hvis vi går ud fra, at det bliver en 4-3-3, så er der jo kun en 3-4-5 pladser. Ja, to af dem er låst, ikke? Eller tre af dem er låst. Altså Ohi på toppen, Wallis ligger til venstre, Evian kommer nok til at ligge i midten og flexe lidt med det. Og så højre siden, altså jeg tror... personligt, fra de træninger, jeg har set, og træningskampene, at det rent faktisk ender med at blive Hedlund, men man har også en Svartsov, og man har også en Divkovic, der har gjort det fint mod Hvidovre, ikke? Så der er rimelig mange alternativer til den højre kant. Kvistgården har vel også gjort det fint, men det har mest været i venstre side. Så er Bjørk ikke engang nævnt. Så har vi en Greve, vi har en Bas. Ja, vi har en... jeg tror, det er vores kommende sekserpar. Ja. Ja, jeg tror, at Jesper Sørensen er modig nok til at sige, jamen, når vi har to dernede, så behøves de ikke at være skraldemænd begge to og være så tilbageholdende. Det kan de ligge flex imellem, og så mener han, at hvad kan man sige, at Vass er disciplineret nok, og Greve kan vokse ind i den opgave. Så jeg tror rent faktisk, at det er vores kommende sekserpar dernede, og så... nu tager jeg lige det ledige standpunkt her. Ja. Får vi... ikke næsten mere ud af Vass på højre bakken, vi gør på en 6-position? Jo, det tror jeg faktisk også, vi gør. Men jeg tror stadig... Altså, vi har skrevet på, at han skulle op på den midtbane. Det var jo ikke 6'er, han skulle op på, var det? Han skal ikke op og spille 10, og så når vi spiller med de to dybe 6'er, så er det jo til dels også nogle gange en 8'er, alt efter hvem vi møder og så videre. Så det er jo... Han er jo på midtbanen. Han er så centralt i banen, som han overhovedet kan komme på i det system, vi vælger at spille, så, og kommer til at være vigtig i opbygningsspillet. Så jeg tror ikke, om vi kalder det 6'er eller 2-8'er med et defensivt udgangspunkt, eller altså, så kan man sgu sidde og nørde i tal. Men jeg tror, det er vores centrale midtbanespillere, det er Greve og Vassen, når vi starter. Jeg har også hørt, at det der med at tale talformation, det gider de ikke. Nej. Altså, vi insisterer jo, så de har fandme bare gået med på den. Nu er det ikke, men Thor, han sidder og kigger så slæs på det der. Det er rigtig slæs på det der lille nej. Jeg tror, det er en face frame, men jeg ved det. Det fjernede det nu. Super. Det skal ikke være ked af. Det har jeg fået et billede af. Så det bliver super. Det kan jeg mærke til. Tak, Thor. Men lige det der med Vass og Greve der, altså igen, altså det der med talformationer, det er jo lige, altså ikke ligegyldigt for fodboldtræner, men betydeligt mere ligegyldigt end det er for os, men det er fordi for os, det er så dejligt håndgribeligt. Altså det er noget, vi alle sammen kan relatere os til, men vi har altså spillet FIFA eller Manager, vi ved altså godt, hvad information er, så det er noget, vi alle sammen kan være med på, men jeg tror også, det at de kommer til at ligge to, det vil også gøre, både Vass og Greve, hvis vi antager, at det er dem, der kommer til at spille mest, de vil også kunne ligge og veksle mellem og have den primære defensive byrde. Ikke fordi, at Greve er et defensivt monster overhovedet, men det, at der er to, vil jo gøre, at den ene kan frigøre sig fra den anden i ny og næ, og der vil Vass også kunne trække dem lidt længere mere op. Men til gengæld så er jeg faktisk heller ikke i tvivl om, at Jesper Sørensen han også vil bruge Vass på højre bakken, hvis han føler, at det er det, der er nødvendigt. Fordi at uanset hvor meget vi skreg på, at han kom op på midtbanen, så der hvor, fordi jeg er enig i det ledige standpunkt, som du tog, altså for han havde næsten mere impact ude for højre bakken, sådan rent spillemæssigt. Selvfølgelig havde han nogle assister for midtbanen af, men han gjorde det rigtig godt ude på siden. Der er også en grund til, at han har spillet den på det danske landshold i så lang tid. Men jeg håber virkelig,
for vores fremtidige spil, at han ender som mere fast midtbanespiller end forsvarsspiller, fordi han har nogle ting rent teknisk og overbliksmæssigt, som vi ikke har andre steder på holdet. Altså det, man køber ikke så dygtig en spiller for at parkere ham nede i forsvar, alt afhængig af hvordan man spiller. Havde det nu været en høj vingbak? Dygtige spillere. Det var jo egentlig Håkon Evjen, vi kom fra. Nå ja. Ja, men faktisk får vi en tilbage til ham, Håkon Evjen, fordi den sæson, han havde i Eliteserien, han var nærmest op og snit et halvt mål per kamp eller sådan noget der, så og nu er der det med Eliteserien, at det er norsk fodbold, og vi har købt nogen deropfra, hvor man var meget imponeret af, hvad de kunne gøre derop. Og man kan også godt se i hans stats, at efter han kom videre derfra, der faldt han lidt i hans stats, men jeg har jo så også kunne se, at altså sådan, hans stats har kontinuerligt udviklet sig her de sidste tre sæsoner. Ikke eksplosivt, men han er konsekvent blevet lidt bedre hver sæson til at få flere skud inden for rammen, ligge på en højere XG. Målene har så været lidt mere vækstende. Det kan være tilfældighed og manglende spilletid. Det gør nogle gange de her statistikker lidt mere svære at aflæse. Men altså sådan grundstatistikkerne med, at han har flere og flere skud på mål per sæson, højere XG, det beviser i hvert fald, at han er en spiller i udvikling. Det er en spiller, der godt kan være målfarlig fra de fleste af de forreste positioner. Og det er også det, der gør mig tryg ved, at vi godt kan få noget rigtig fint ud af ham, hvis han bliver brugt på den rigtige måde. Og hvis man bruger ham der, hvor han er stærkest. Det har jo lidt været en akilleshæl, vi har haft, at vi har været lidt for gode til at købe spillere, som vi først lige skulle omskole fra højre kant til central angriber, eller fra venstre kant til højre bak og alt muligt andet, for at få det til at gå op. Men det virker til, at vi måske er gået lidt over til, også kvæg, vi har fået lidt større budget, at man kan købe en spiller til den position, vi mangler, og man ikke skal til at ligge omskole for at få dem lidt billigere og sådan noget der. Og det håber jeg, at det, der er situationen med Eftin, at han kommer ind der, hvor han hører til. Det har det i hvert fald virket til, specielt i de to træninger, man har været med. Hvis vi nu spoler tiden, de her to uger tilbage, eller hvornår det blev annonceret med Håkon Evjen, der jeg personligt tænkte, at det her, det virker faktisk som om, at der er sgu hold i det her med en lidt højere hylde. Om ikke andet, så er man måske begyndt at handle i, tør man sige det, i Irma, i stedet for i Rema, eller hvad ved jeg. Så kan det godt være, at hylden er nogenlunde den samme, men det er, fordi det er trods alt den 22-årige nordmand. Men det er en spiller, som altså naturligvis ikke har brændt æresdivisionen af, for så var han ikke røget til Brøndby, men en spiller, som har vist potentiale, og som der har været stor efterspørgsel på tidligere, og som vi angiveligt også har fulgt i lang tid og forsøgt at hente. Da I så, han blev hentet, tænkte I da, det her vindue, det bliver spændende, og hvor står I så i dag? Jeg ved ikke, om det bliver spændende. Jeg tænkte til at starte med, hvem fanden er han? Jeg må indrømme, jeg kendte ikke lige til Håkon. Da jeg så læste op på ham, så tænkte jeg, at det her, det er spændende. Jeg så jeg ham... Jeg vil godt indrømme, jeg var i nogenlunde samme situation. Ja, jeg så ham faktisk lidt som en Hedlund-afløser, og så troede jeg til at starte med, da man hentede en offensiv ind, og så det betød nok, at nu røg Hedlund, men når man så kiggede lidt på, hvordan han spillede, og hvilke, altså, hvad vi forventer af ham, så kunne jeg godt se, det er nok ikke lige den afløser, men det er nok en mere end et altså, som vi siger, et step up, en højere hylde, som vi så måske har fået billigere, end hvad den værdi, vi får igen, for jeg tror, han bliver rigtig, rigtig vigtig for vores hold, og det niveau, altså, at gå ind så kort tid, og så, jeg ved godt, at vi også har en Wallis, der er en rigtig, rigtig klog spiller, men at gå ind og bare lave de her, hvad kan man sige, det virker som om, der allerede er en god sådan forståelse for hinandens spil, og de finder hinanden godt i mellemrummene, de spiller på førstegangsafleveringer, når kanten trækker ind bag ham, og han lige lægger den af, og sådan. Det er bare gået rigtig stærkt, og det tyder på, at det er en spiller med en ret høj klasse i forhold til Superliga-niveau, synes jeg. Så ja. Ja, man skal jo selvfølgelig passe på med at lægge alt for meget i træningskampe. Og med, nu vandt vi, så er det jo vigtigt, det er klart. Men når vi så spiller mod Hvidovre og Elfsborg, det er jo, altså, det er jo ikke et tophold. Det hold, vi bør vinde over, det er rigtigt. Men der går han ind. Bør måske have scoret to i stedet for et mål eller et assist. Men det viser jo så også noget, han lægger den af der. Men det var mere egentlig spilsforståelsen og alt det, men altså nu var jeg ude at se den, og der var, det var godt nok mange
rigtig, rigtig gode ting, der kom frem også. Nogle gange kan man ikke altid se på kameraet, men nogle af de løb, han også tager for at skabe plads til Hedlund, for eksempel i Hvidovre-kampen, altså hvor det er, jeg ved godt, jeg ikke får bolden, men det er et klogt, langt løb, jeg tager, for at der bliver en motorvej til min holdkammerat. Det er jo også rart at se, for det har vi nogle gange manglet fra den her centrale midtbane, at når Anis for eksempel har ligget derinde, at det går ikke lige frem hurtigt i forhold til visse andre spillere, der tidligere har været der. Så det, at han kommer derind, det skaber et helt ny... jeg kan også sagtens se, at Anis kan komme ind og få succes, hvis han har Håkon foran, så hvis han har Hedlund på den anden side, det der med, at igen, de løber for ham, det kan jeg sagtens se, hvis han kommer ind på tieren. Så igen, klog løb og en klog spiller. Det er godt. Skal vi lige tage en kort runde om Anis? Ja. Han er vel vores... Altså, han er vel vinduets helt store taber, nærmest. Han er selvfølgelig stadig i verdens bedste klub. Det er jo ikke en tabersag, kan man sige, men det var vel nu, han skulle afsted. Det var det. Vi rundede det en lille smule i første time, at det var... Nej, det er helt fint. Altså, vi kan sagtens... nogle børn. Ja, det. Det er bare i orden, men det var også bare en hurtig rund. Altså, det var det, hvor han skulle afsted. Det hele time, fordi hele timingen var perfekt for ham, skulle man tro. Med VM og alder, antal kamp for klubben. Det var en perfekt CV-case med, at de brugte ind på førsteholdet og forspillede deres kamp. Sendt videre... Jeg tror også selv, at Anis han havde forventet at komme videre i det her vindue. Det er jeg faktisk ret så sikker på, at han havde. Og det tror jeg egentlig også, Brøndby havde. Jeg tror egentlig også, at de ude i ledelsen havde forventet, at der ville komme nogle bud. Jeg tror godt, de vidste, at det ikke blev de der 70-75, vi drømte om, da han lige brød igennem som 18-årig og lavede tunneler på alverdens Superliga-spillere. Men sikkert for et rigtig fint beløb, og det er jo heller ikke alle unge spillere, der skal sendes videre for 150 millioner. Nogle af dem skal også bare sendes godt og sundt videre i karrieren. Gerne med 15% i videresalg, så vi kan tjene mere på dem, hvis de skulle udvikle sig videre hen. Så. Prøv at tænke på, hvis han havde scoret på det lange skud ned i Salzburg. Så var han... Jeg vågner stadig badet i sved nogle nætter og drømmer om det der lange skud der. Men jeg tror, jeg vil ikke kalde ham den største taber. Det synes jeg faktisk lige på papiret lige nu, måske Alves er. Med både den kontrakt, han har lønmæssigt og sådan noget, det, den plads, man egentlig købte ham ind til, at han skulle være erstatningen for Maxø, så tyder det på, at det er han ikke. Altså, når man henter to midtstopper ind, og så kan det godt være, der er noget andet på vej ud, men det, der vil jeg kalde ham den største taber, for jeg er ikke i tvivl om, at Anis nok skal få sine minutter. Så spørgsmålet om han skal til at sluge en kamel og blive den succes, som jeg tror, han kan blive, hvis han vælger at sige, jeg er ikke tier, jeg er mere defensiv, som han er på det tunesiske landshold. For jeg kan sagtens se Anis, hvis han lægger nogle af de der småfejl, han har fra sig, så kunne jeg sagtens se en rolle for ham længere nede i banen. Og sker det, og at det lige pludselig blomster op, så ved jeg godt, at vi også gerne vil sende ham videre. Men lad os sige, at han får en kæmpe succes. Så kan det være at se, at vi laver den her velkendte, jamen, du får lige et år mere, og så skyder vi dig af næste sommer. Altså, der kan ske mange ting ind til sommer, men jeg kunne godt se Anis over hele både Bell og Rado på den her defensiv, hvis vi går ud fra, at Jesper Sørensen tør at spille med, hvad kan man sige, nogle mere offensive spillere inde på den plads. Og som vi også snakkede om Brøndby i går, jeg synes også, han gjorde det rigtig fint mod Elfsborg, da han kom ind på 10'eren. Men det var også nogle andre spillere. Jeg tror ikke, det fungerer, at han har en Uhi for eksempel foran sig. Der skal vi have alle raketterne ind, som han kan ligge og ligge de her hurtige afleveringer på, vende på sine opstander og så bare lægge den ned i mellemrummet. Så kan jeg også sagtens se, at han får succes. Men det kræver igen, at Anis skal også finde ud af efterhånden, hvilken fodboldspiller han gerne vil være. Fordi at han kommer ikke til at være en 10'er i en topliga. Det kører han ikke. Han har ikke farten til. Vi har jo prøvet før at have en ung spiller, der troede, at han var 10'er, som så endte med at blive 6'er. Ja. Starter med C og slutter med Christian Nørgaard. Ja. Nørgaard. Så uden videre sammenligning i øvrigt. Ja. Men det kan jo lade sig gøre. Nu nævnte du selv Alves. Det kan jo være en udmærket segue til at tale om Rasmus Lauritsen. Ja. Han er så jo angiveligt stadig lidt småskadet, der kommer ikke til at indgå sådan særlig meget i kamptrupper i løbet af træningslejren, hvilket jo er ærgerligt, men det er så angiveligt også derfor, man kigger på Frederik Winther. Ja.
Hvad, altså, umiddelbart, så er han jo en temmelig målfarlig herre. Meget målfarlig. Ja. Det var Rosted også, ja. Og Bell, han kunne bare slå indlæg til ham. Så lad os lige se, men vi har trods alt stadig Martin Retor som ansvarlig for... Vi skal nok forbinde de der mål ud af pandebræsken på ham, inden... det er i hvert fald inden, han er tilbage fra den skade der. Så er han nede på... Der skete jo faktisk også noget med vores hjørnespark og sådan noget, ikke? Altså, jeg ved ikke, om det er Daniel Vass eller hvad det var, men lige pludselig så begyndte der faktisk at ske noget, ikke? Jo. Så lad os håbe på, at forbandelsen er brudt 7-9-13 og så videre. Rasmus Lauritsen, er der nogen af jer, der har set andet end den der kamp mod Tottenham? Jeg har siddet og set lidt YouTube-clips fra den, hvad kan man sige... fra Zagreb's kampe. Det er lidt samme klip med, og de er rigtig fancy at putte jump ind over, efter han har skiftet og sådan noget. Det er meget hyggeligt. Men han er... altså, nogle gange, når man ser ham i de der forsvarsaktioner, så er der bare rigtig meget maksøsk over det. Og det er så også for mig der, hvor sammenligningen stopper, fordi at, når jeg så ser ham med bolden i de situationer, det er jo altid alle de gode situationer, der kommer. Men jeg ser en spiller, som er en del mere rolig på bolden, og ikke bare siger, at jeg spiller den til højre og venstre, hvilket jeg har følt Maxø har gjort i en lang periode. Han er typen, der godt kan finde ud af at tage og drive bolden op imellem to spillere, og så spille den derfra. Har Kasper Pedersbæk jo også skrevet en fin analyse, og der tyder det også på, at det er en spiller, der kan slå de lange, kan man sige, forholdsvis lange, med begge ben, og det er jo også en fordel, når man har en midterforsvarsspiller, som gerne skulle ramme dem præcist og længere op i banen, i stedet for at de bare bliver savet en god gammel islænding ned i bagrummet, og den aldrig rigtig blev fanget, eller en arterjudi, hvor den bare blev pløret ud over baglinjen. Ikke? Så det her virker lidt mere komplet og lækkert. Og så hvis vi skal snakke om hans dødbold, altså... Når man kigger på de der de film derfra, altså han er jo der er sådan lidt Svirtjenko over det. Altså det virker som om de ved godt hvilket rum han kommer i, og så er det rum vi ligger der, og så er det hans job bare at komme forrest på den, og det gør han ret ofte, hvilket også man kan se på hans stats. Altså det Aske sagde det så fint i går, når man sidder og kigger på hans stats, så går man lige et andet sted hen og dobbelttjekker, kan det virkelig være rigtigt at ham her, han er så dygtig på de dødbold. Det er ikke fordi han scorer 40 mål, men som en midterforsvar så rammer han målet ofte i kampene. Jeg synes, Aske han nævnte i går også, at han havde et snit i Sverige, tror det var, at næsten en afslutning per kamp som midterforsvar. Det er ret højt. Ja, bestemt. Så spændende type. Og det er jo også en af de ting, som, som der også gjorde mig ret glad. Det var måske også, at man fik tilføjet en med nogle... kompetencer, som der var lidt ud over det, som vi har i forvejen i truppen, og så også selvfølgelig, at man kan se den tydelige kvalitet, som han kommer med, i hvert fald ud fra de stats og de videoer, som jeg også har fået set med ham. Men man ved jo aldrig det reelle niveau, før de ankommer, og de spiller kamp, men hvis det der med at være altså målfarlig på hjørnespark, det begynder at være en ting, som vi kan, så begynder det også at lysne lidt for os med de målsætninger, som vi også har. Og så synes jeg egentlig, at han ud fra det, jeg har set med ham indtil videre, han virker som en gennemskavtet erstatning for Andreas Maxø. Det er ikke de samme ting, han kan, men jeg tror, at han vil bidrage til måske en bedre balance nede i centerforsvaret, specielt som det ser ud lige nu, at vi ender med kun at spille med to. Der virker han til at være et lidt bedre match til den der firebackkæde, hvor Maxø han jo virkelig cementerede sig som... måske Superligaens bedste forsvarsspiller i mesterskabssæsonen, da han lå nede i midten. Der håber vi, at Lauritsen kan gøre det samme ude på den der højre centermark. Ja, vi ender jo nok med to i midten. Ja. Tjempe, han er jo... Altså, det skal i hvert fald være gået virkelig galt. Det skal være sådan ligesom, at styrken sad i Samsons locker, ikke? At den sad i den kindtand der. Men jeg tænker, at han er sådan rimelig... sikker. Han kan selvfølgelig spille sig af, og der er nogen, der kan spille sig på. Men så er det vel tiltænkt, at det skal være Lauritsen, der har den ved siden af. Ja. Det ligger lige til højre benet. Og så har vi Elvis, som vi nævnte før. Stakkels mand. Og så har, altså, Heckenbauer kaldte vi ham en overgang. Fordi når I så det godt ud, så
faldt, jeg ved ikke om det faldt fra hinanden, men der var nogle fejl, og det var som om, at det der røde kort, han fik, så han faktisk ikke set godt ud siden. Altså, kan han spille sig på, eller er vi ude i, at vi faktisk er til at kigge på noget, udlejning? Jeg synes, at han har set mere komfortabel ud i de her to træningskampe. Der er det jo så også igen det, der man skal huske med niveauet af modstanderne. Det er altid vigtigt at have en mente, men han har set mere komfortabel ud, og det kan måske også have gjort noget for ham og vægten på hans skuldre, at der er kommet en ny cheftræner til. Det bliver lidt en ny mulighed for ham også for at vise ham, hvad det er, han er god til, og ikke så mange af de gamle spøgelser, som der sådan decideret hænger over. Jeg ved godt, at Jesper Sørensen godt kender ham som spiller, men der har lige været et halvt til et helt år væk, hvor han har haft mulighed for at kunne se på det med nogle friske øjne, og vi ved jo godt, hvad Hekheimer kan. Officielt tweet fra Farsam om, at Alves skal ingen steder i det her vindue. Flere klubber har spurgt på leje på ham, men Brøndby vil ikke af med forsvarsspilleren, da Jesper Sørensen har været meget tilfreds med det, han har set i opstarten. Det... Og så har vi en officiel fra Europa. Arsenal henter Jorginho i Chelsea. Fabrizio Romano melder om cirka 10 millioner pund. Betyder det så også, at hvad hedder han? Enzo kommer til... Kontroversielt skift. Den skulle vi stadigvæk køre. Og så har Tottenham vist også lukket den med deres nye højreback, Pedro Porto, fra Sporting Lissabon. Ja. Vi kom fra... Fra forsvarsspiller, ja. Hekheim. Jamen, altså, jeg kan ikke lade være med at tænke på Hekheim også, man kan sige, stod og faldt lidt med... Altså, han startede ud med at have Brugs ved siden af sig, og der gik det egentlig meget godt, og det er ikke, fordi jeg synes, Brugs måske løftede nogen op, men der var måske lidt tryghed. Og så får vi Sepsa Vind, som spiller et par gode kampe, og da han falder i niveau, der falder vi også, altså, der falder Hekheim også lidt fra hinanden, ikke? Og så var der den der famøse kamp i Aarhus Fremad, hvor de begge to skulle lege. Og de var ikke rigtig klar til voksenfodbold den dag. Og det tror jeg også gør noget ved unge spillere, hvis man var usikker i forvejen, så når man bliver smadret på den måde, som de gjorde. Så står det skidt til, ikke? Men jeg tror egentlig, når man ser både Hekheim og Sepsep, så har de jo... de virker som om, de har fundet hinanden meget godt i opstarten her, og der er lidt mere... Jeg glæder mig måske lidt tilbage. Trygheden i, at det her, altså det går fremad den rigtige vej, og et par nye øjne på fra en ny træner. Som, de har fået legekammerat i HK'en. Ja, de har fået en nordmand, ikke? Jeg tror egentlig, at det er fint. Og så tror jeg også egentlig, det er meget sundt for de her drenge måske, at Rosted han smutter nu. Det virker som om, at han tog dem hurtigt under vingerne, men nu skal de også lære at stå på egen ben i Danmark, ikke? Og det tror jeg egentlig er fint, at de får lidt hår på brystet, de her to konfirmander. Men nu snakker vi jo så om dem. Frederik Winther kommer jo altså også. Og altså, da jeg hørte den i eftermiddag, eller hvornår det var, der tænkte, det må være et gammelt rygte, der er nogle journalister, der først er samlet op nu, fordi nu har vi jo hentet Rasmus Lauritsen. Jeg må være ærlig og sige, at jeg kan ikke helt se, at vi har brug for endnu en midterforsvar, og slet ikke, hvis det er rigtigt, at Jesper Sørensen virkelig tror på Frederik Alves. Nej, jeg tænker også, Frederik, eller Jesper Sørensen ville save ham midt over, hvis han kunne gå ud og sagde, vi leger ham ikke ud, men vi forventer til så, altså, men jeg tror måske, det ligger i, at Frederik Winther er tiltænkt, at hvis Cembe han er ude, så skal han spille der, og hvis der nu spiller til højre, jeg regner med, at når Lauritsen er klar, spiller han den, men hvis Hekheim er der til at starte med, jamen så er Alves som en substitut på den højre side i midterforsvaret, ikke? Jeg tænker måske, den ligger der, i stedet for, at man skal Cembe rykke over, og så skal Winther ind og alt det her, så er det måske en-til-en udskiftning i stedet for, at man kan begynde at køre med lidt rutiner i det her opspil, når man træner. Og det er uden frikøb, så vidt vi er orienteret, ikke? Vi har ikke hørt noget der, i hvert fald. Der er i hvert fald ikke nogen meldinger om nogen klausuler af nogen art til at købe dem fri. Og det synes jeg også bare er underligt. Ja, er det ikke lidt? Men mindre, nu er det jo en venskabsklub. Ja. Det kan jo være, at Augsburg faktisk betaler langt størstedelen af lønnen, og at han så bare skal på græs, så at sige. Det er jo en af de lejeaftaler, som jeg synes mindst om. De der, altså 6 måneders lejekontrakt uden købsoption på en
ung spiller. Hvis nu det havde været en decideret performance-spiller, der stod uden udsigt til spilletid, men man vidste, at det der kunne gå ind med det samme og levere noget, og så videre lidt af, som da man hentede en, det var Kalibularus, man også hentede, ikke? Hvor at man også havde en god fornemmelse om, at man kunne levere med det samme kortvarig kontrakt. Lidt det samme, måske lidt efter her, men det kan jo også være, at der vil være mulighed for at forhandle en pris senere hen, og det måske er af tidsnød, at der ikke kan komme en klausul med. Og så tænker jeg, altså det som man jo også kan bidrage til Frederik Winther, det er at han er naturlig venstrebenet. Ja, det vil jo også give Jesper Sørensen mulighed for at kunne lege lidt med en trebakkæde, hvor at det vil være samme som hvor det var, vi havde en Jung med det naturlige venstreben, og så to højrebenet på de to andre, der vil kunne give et mere naturligt opspil nedefra, at det vil også give nogle flere strenge at spille på, hvis de tænker, ja, og Jesper Sørensen kender ham fra U21. Ja, præcis, så der er noget velkendthed der, og Jesper Sørensen skrev jo også A-special, mener jeg, i trebakkæden. Eller i 3-5-2. Der var et eller andet med, at han var meget, meget inde i de der trebakkæde, så det kan jo godt være, at man prøver at lege lidt derhen imod. Så det kan godt give mening med Frederik Winther, men det er mere selve aftalens sådan, altså længde og den manglende klausul og sådan noget der, som jeg bøvler mest med. Vi er ved at skubbe det hen, fordi vi alle sammen sidder med... Læner os fremad, ja, for at se hinanden i øjnene. Og tre velvoksne mænd, der sidder og skubber til det, så... Og så uden at være sikker, så synes jeg, at jeg kunne se både på transfermagt, men også hvad jeg har kunnet forhøre mig frem til, at Frederik Winther faktisk har lidt erfaring på venstre bak, og det kunne tyde på, at man måske, hvis Mens ikke er klar, men som nødløsning kunne bruge ham, hvis Blas nu går i stykker, eller har brug for en pause derude nogle gange. Ikke at jeg tror, at overhovedet er købt ind som det, men der er en løsning der, hvis Kavis så heller ikke er klar, som en nødløsning. Er der noget, I brænder ind med vores nye spillere? Nej, det tror jeg ikke. Det er ikke i denne omgang. Så synes jeg, vi skal gå videre til næste punkt på dagsordenen. For der var som bekendt stormøde i Brøndbyhallen i søndags. Du var der. Du så det. Jeg har egentlig mest læst det efterfølgende. Mit umiddelbare, nu kommer jeg bare med mit umiddelbare indtryk, så kan I jo bede eller afkræfte, og så komme med jeres egen vurdering derefter, er, at det var væsentligt mere, altså folk gik væsentligt mere sådan med en forsonende stemning derfra, end jeg tror rigtig mange, inklusive jeg selv, havde frygtet. Er det en helt skæv sådan stemningsanalyse? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, folk de lyttede interesseret til hinanden. Der er nogen, der stadig er helt ude i den ene side, og det er også fair nok. Vi kan ikke alle sammen hverken vendes eller forstå hinanden, bare ved at sidde og snakke en dag. Men jeg synes, det er en rigtig, rigtig god start. Det er rart at høre, at især sådan en organiseret gruppe som Alfa også ser ind af og snakker sammen og... bruger deres udtryk, sluger nogle kameler omkring det her, bliver klogere på, hvad andre siger, for det at, som nu sagde lærerstedet det selv, Mors Cabo, der er nogen, der på nogle punkter er klogere end ham på nogle ting, og det er han jo nødt til at lytte til og blive klogere, og så må man tage den derfra. Jeg tog derud for os selv at blive klogere. Jeg deltog ikke, jeg stillede ikke spørgsmål, men lyttede til, hvad der blev sagt, og så kunne man snakke med en masse bagefter, dem fra bestyrelsen i fanafdelingen stillede sig til rådighed, og der fik jeg en snak med en, blandt andet, eller to. Men det er også lige meget, men mere det der med, at vi kommer ud, jeg tror, det er vigtigt, at hvis man sidder derhjemme og er i tvivl, og sådan nogle ting og sager, så tror jeg faktisk, det er endnu vigtigere at møde op til sådan et sted, fordi at man får en masse informationer ind, du kan tage hjem og reflektere over, og måske finde 1, 2 eller 7 ben at stå på, hvis det er det, der er behov for, og tage det med, du har behov for, eller føler dig det rigtige eller forkerte. Men jeg synes, det var meget givende. God dag, og et super fedt arrangement. Jeg havde jo fornøjelsen af at se det på 3Points livestream arrangementet. Jeg så den første halve time, mens jeg stadig sad i noget saunagus, der havde det lige med i ørerne. Det var dejligt lækkert. Overordnet set, det er jo altid svært, når man ikke sidder derude sådan og mærker den generelle stemning, men jeg synes, at det der blev sagt op fra scenen af, for dem, der talte og forklarede, også de spørgsmål, der blev stillet, der kunne man godt mærke, at det var præget af, at folk gerne ville prøve at
altså sådan, og så måske at finde lidt mere sammen, altså som der blev sagt mange gange, der er nogle kameler, der skal sluge sidst og her, både på den ene og den anden side af gangen. Det virker egentlig til, at de fleste var opsat på det, fordi at, som der også blev nævnt rigtig mange gange, så er alle de ting, som vi gør, altså både dækningarrangementet og oprettelsenarrangementet og afholdelsen af det, det gør vi jo ud af kærlighed til vores klub, ligesom så mange andre frivillige ting, der bliver gjort. Og vores allesammens fælles største drøm, det er jo, at vi kan få lavet en aftale, som langt de fleste er tilfreds med, og der vil gøre, at vi igen kan blive forenet både på tribunen og alle mulige andre steder. Og det virkede oprigtigt til, at folk de gerne vil prøve at arbejde den vej. Der er stadig noget vej med at finde ud af, hvad det er, den langsigtede fælles aftale skal være, fordi at folk stadig er lidt på nogle forskellige ledere og kanter, hvad man er villig til at opgive, og hvad man ikke er villig til at opgive. Men det var et ekstremt godt skridt på vejen, synes jeg. Også at der var overordnet set god stemning, og der var også nogen, der kunne stille nogle spørgsmål, som måske skar lidt for dem, der skulle besvare dem, men de blev besvaret i god ro og orden, og folk fik hørt lidt fra nogle forskellige sider, og det er jo også, det taler jeg tit om, når vi har snakket om emner, der har opdelt os lidt. Det der med at komme ud og se folk i øjnene og få en ordentlig snak med dem, det gør altså, at det er noget nemmere at kunne relatere til den person, der står der. Og det virkede det til, at du gjorde der. Og så også bare det, at man fik lov til at få hørt fra nogle af de foregangsmænd, der er, som der arbejder virkelig, virkelig hårdt på at få lavet en rigtig god aftale. Få set dem og også få hørt deres side af det i nogle relativt rolige omgivelser. Det var fornøjelse at sidde og se på. Og så håber jeg, at det er en rigtig god grobund for en stærk aftale. Tror vi på, at vi får en aftale, som altså størstedelen af os kan se os selv i, og måske ikke vigtigst, men der skal trods alt også være nu siger jeg modpart, i mangel på bedre, men GFH skal jo også skrive under. Altså, jeg går ikke med orange til kamp og så videre, ikke fordi jeg ikke er enig i mange af de ting, de kommer med, men det behov har jeg ikke. Men jeg vil sige, det udkast, der er kommet, og de tilføjelser, der blev snakket om ude i Brøndbyhallen, jeg tror, den brede fanskare vil sagtens kunne se en idé ind i det. Om så alle tingene overhovedet kan, altså om GFH kan gå med til det. Det er så spørgsmålet, men jeg tror, at den brede fanskare kan være enige i det meste og stå inden for det meste. Jeg synes, og den er sindssygt svær at skrive ind i, nu kan jeg se, han er i aften, han kom også med et punkt, som jeg synes er rigtig vigtigt, og jeg tror, den er svær at skrive ind i en værdiaftale, men i forhold til vold, altså på stadion eller uden for stadion, for det er så skyld i Brøndbys navn, det er en af de ting, som jeg vimmes allervist med. Og den er svær at skrive ind i en værdiaftale, men vi skal måske også til sådan et stormøde have mulighed for at snakke omkring, hvordan vi kommer det til livs, for det tror jeg, vi skal i fællesskab. Jeg tror ikke bare, vi kan sige til politiet og til vores kære Brøndby IF løste, for det er ikke løsningen. Jeg tror, vi skal hjælpes ad og komme langt, og det ja, jeg har ikke svarene, men jeg håber på, at vi kan komme det til livs på en eller anden måde, og værdiaftalen, jamen, der står rigtig, rigtig mange gode ting i forslaget, og de ting, der bliver nævnt, som sagt, tilføjelser, det lyder som rigtig gode ting. Er det første skridt mod en samlet fanscene, som igen kan synge på Brøndby Stadion, ikke lige til første hjemmekamp, det er jeg helt med på? Det er jo i hvert fald det, som håbet er, at det er det første. Tror vi på det? Jeg tror på det, fordi jeg synes, at jeg kunne fornemme noget vilje til det fra de forskellige parter, der var der, at der var noget vilje til, at det her det skulle være det første skridt på vejen. Spørgsmålet er så bare, hvor langt den vej er, og om det bliver muligt for alle at komme hele vejen med til måls. Jeg mener, det var Claus Billehøj, han er formand, bestyrelsesformand i fanafdelingen. Og sidder i bestyrelsen i Brøndby. Ja, sidder i bestyrelsen i Brøndby. Han er ikke formand, han sidder i bestyrelsen. Ja, han sidder i bestyrelsen. Som der sagde, at en af de store spørgsmål, der måske skulle stilles, det var, hvor meget af de ting, som der er kommet med fra for eksempel familien Brøndby, Bevar Brøndby IF, hvor mange procent, eller det er også 15 procent, men hvor mange af de punkter, som der skulle opfyldes, før at det var en nogenlunde acceptabel aftale. Fordi jeg tror, det bliver svært at få en 100% aftale med alt det, som både den ene og den anden og den tredje part gerne vil have.
fordi det er i sagens natur stort set umuligt. Altså, der er heller ikke meget forhandling over. Nej, altså, der er ikke meget forhandling over, men man kommer, det her det er det, vi gerne vil have skråner, ellers så dur det ikke. Men det virker også til, at der fra de forskellige parter, også fra Alfa, også var noget villighed til at prøve at strække sig lidt på nogle punkter. Fordi, som jeg også sagde, altså, det som vi alle sammen er mest interesseret i, det er jo sådan set, at vi kommer tilbage til et Brøndby, som alle kan spejle sig i, så meget som overhovedet muligt. Fordi vi, altså, det var selvsagt, at der ville komme ændringer, når der kommer nye ejere. Udlandske ejere, der er en del af et multi-club ownership. Jeg er ikke lige så stor modstander af det, men det skal også mig, både i ørerne og også i hjertet, at vi er en del af et multi-club ownership. Det havde jeg gerne set, vi ikke var. Nu kommer Frederik Winter. Ja, så det er jo, det er jo første handel, men altså, men hvis man kan, men det er jo en af de ting, som der jo skal, altså som vi skal affinde os med, fordi det er bare sådan, det er. Der er så mange af de andre ting, som der kan debatteres, det her med, om det skal være not for dividend, hvor de ikke må trække penge ud før, når salget går igennem. Det har jeg så også min tanke om. Det synes jeg måske ikke er den optimale løsning, fordi det vil måske have givet incitament til at få pumpet prisen op hen mod et eventuelt salg, for så at profitere der, frem for hvis de kan få lov til at trække 10-15-20% ud årligt, så vil det måske give et incitament til at køre en rigtig sund og en sund profitforretning med det lange lys på. Men det er der nogle økonomer og nogle andre, som der er langt klogere på, end jeg er, som de kan få lov til at sidde og lege med. Men det er jo de der ting, som der skal findes frem til med, hvor meget vil vi gå med til at acceptere, hvor at vi fortsat er samlet som fanscene. Og der bliver det jo meget individuelt. Altså, der er nogen, der kommer til at falde fra, tror jeg. Der er nogen, som der ikke, altså, som, altså, hvor bare det med multi-club ownership, det er en kæmpe dealbreaker. Jeg er ikke enig i det, men jeg kan godt forstå det. På samme måde, som hvis der var nogen, der kom og så ændrede farverne fra i morgen til, at nu spillede vi lilla på hjemmebane og skrive orange på udebane. Det, altså, det er sådan en, der kunne få mig til at sige, at så er det jo ikke Brøndby mere, altså vi spiller i gul og blå. Og sådan er vi så forskellige alle sammen, hvad der er dealbreakers og hvad der ikke er. Men jeg håber på, at man får landet den bredest mulige aftale og får sikret nogle af de der fundamentale ting, som vi har. Farver, navn på stadion, altså klubnavn. Er meget af det ikke skrevet ind allerede i den aftale ikke, med ikke stadion, mange af de andre ting er, ja. Og så også det der med, hvordan det er, klubben den skal drives. Det er jo det, som der meget er, fordi vi jo altid har set os som en meget frivilligt drevet klub. Det er vi jo også, der er rigtig mange frivillige ude i og omkring Brøndby, men vi er også en professionel fodboldklub. Det har vi været i rigtig mange år som nogle af de første. Men altså, vi skal huske, at de her, de er jo ikke kommet ind, altså for det første er det blevet mange gange, de er kommet ind, fordi de elsker Brøndby, de er kommet ind for at tjene penge. Ja. Så deres drøm om det her, det er jo, at det bliver en kæmpe succes, og de tjener penge i sidste ende. Og det gør de jo ikke ved at... Så skal man også komme til Alsklubben. Jamen det er det, altså, det... men de kommer ikke ind for at smadre, og de kommer, altså, jeg tror ikke, de kommer ind for at prøve at skabe en dårlig forretning, eller smadre os på nogen som helst måde. Og jeg igen, jeg er også med på, der er mange af os, der holder med klubber ude i det store Europa, og det er svært at sidde og være virkelig, virkelig negativ, at der kommer amerikanere ind, når man folk er Liverpool-fans, folk er United-fans og sådan noget. Hvis man er United-fans, så frygter man rigtig meget, når der kommer amerikanere ind, skal lige siges. Men det er bare svært at sidde og sige, ja, jeg gider aldrig at holde med Brøndby igen, for der kommer amerikanske ejere ind, når man sidder og har et hold, hvor de har amerikanske ejere bare på den anden side af vandet. Men det er folk... Der er masser af følelser involveret, og folk skal have lov til at føle lige det, de har lyst til. Vi skal bare... Jeg tror også, man skal passe på med at altså, køre et rationale nedover, fordi det netop er følelser. Og hvis folk er bange for, hvad der kan ske, så er det lidt svært at tale rationale i det, uanset hvor rationelt man selv synes, man er. Så er der jo måske lige så mange, der synes, at det er enormt irrationelt at sige, at der er ikke noget farligt i multi-club ownership. Det mener jeg ikke nødvendigvis, der er, men det kan jeg sagtens respektere, at der er nogen, der synes. Jamen altså 100%, og det er jo det der med de der forbandede fodboldfølelser, som altid snakker så meget om, når det er, vi har de her, ikke kontroverser, men de her meget ophedede debatter om forskellige ting. En spiller med en meget med noget FCK-fortid i Valius, der var du også med helt masse op at køre. Det er jo det der, når det kommer til, hvilke værdier er vi villige til at give afkald på, og hvor hurtigt er vi villige til at gøre det. Jeg tror også, altså sådan det, så måske det mere det, sådan det forretningsmæssige aspekt for mange handler lidt om, hvordan at, fordi jeg er enig, jeg er ikke i tvivl om, at de, altså de er kommet for at kunne tjene penge på det,
på den ene eller den anden eller den tredje måde. Det er derfor, de er kommet. Altså, de har jo ikke set Brøndby og tænkt, gud, en vidunderlig elskværdig klub, der tager vi hen og smider 500 millioner for dem i Champions League-gruppespil, og så kan de bare beholde resten, og så smutter vi og giver det til Jan Bæk for en slik. Det er jo ikke derfor. Altså, de er jo kommet for at tjene penge, og det er også fair nok. En fodboldklub, der ikke tjener penge, det er jo heller ikke en sund fodboldklub. Men hvorfor fandt Jan Bæk ikke den investor? Som du lige det er fordi, op der. Den eneste investor af den klasse, som der er, det er Jan Bæk. Og ja. Det blev måske lidt mærkeligt, fordi vi blev med at skubbe det her bord. Det var, altså, så skulle han sælge til ham selv, ikke? Det her, det tror jeg, der er nogle fondsbørsting, der gør, man ikke lige kan. Men det er jo derfor, at han ikke kunne finde den investor. Og jeg tror egentlig, på lang sigt, så tror jeg, at det her er en af de bedre investorer, vi har kunne få ind. Fordi det virker ikke til at være nogen, som der tjener deres penge i klubberne ved hyperkommercialisering, hvor det er, at de jakker priserne helt vildt op på sæsonkort, spillertrøjer, der skal være 1000 bandreklamer i stedet for alt muligt og sælger navne til det ene og det andet. Det virker jo til, at de kommer ind med en hel masse ekspertise, folk med rigtig meget erfaring inden for branchen, et meget bredt netværk scoutingmæssigt og også personelmæssigt med træner og alt muligt lignende. Og så bruger de kompetencer til at øge niveauet og selvfølgelig også pengene til at kunne hente. Så det, du siger, det er, at I kan skrive værdiaftalen under i morgen, og så er alle glade? Nej, det er det bestemt ikke. Ja, men altså, det er jo bare altså, fordi, at... Jeg forstår, hvad du mener. Ja, ja. Det laves først også. Ja, det er det. Ja, det skal også skrives og printes ud og sådan noget. Det er det, derfor, du skal gøre og stemmes igennem. Ja, ja, stemmes igennem. Men det er mere det der med, altså sådan, ud af alle de ejer, som I kunne have fået, så tror jeg også, at de her faktisk også er til at tale med om den her værdiaftale. De har jo også udvist villighed til at ville sætte sig ned med de forskellige grupperinger og foreninger, som der er blevet stiftet og har eksisteret i lang tid, der har mange meninger om det her, og det viser jo i det mindste noget villighed til at vil prøve at samarbejde med os, og det må man jo også sætte pris på, uanset hvad man synes om. Hvor det så lander henne, det er jo et kæmpe stort spørgsmål, fordi at jeg har ikke rigtig nogen føling på, hvor GFH de ligger på mange af de punkter der. Vi ved jo godt, hvor det er, at altså, de fleste af os som individer, vi ved jo, hvor vi selv står, men der er også mange mennesker, der skal gøres tilfreds. Og det bliver en rigtig svær øvelse, men jeg tror, at ud fra det, der kom igennem på stormødet, der er der i hvert fald kommet nogle punkter med, som man kan være enig i eller uenig i, men selvom man måske synes, at nogle punkter er lidt ekstreme, så er det også vigtigt at få de punkter med, fordi hvis ikke der er nogen, der overhovedet kæmper for at komme langt til den ene side, så ender man jo bare med at skrive under på noget, som der er på nogle andres vilkår. Altså, for jo mere der bliver kæmpet for alle de punkter, som der er kommet med på, jo tættere på en aftale, der er fordelagtig for os alle sammen, kommer vi. Ja, apropos at kæmpe, så er der jo stemningsboykot fra ja, altså en bred kant. Hvad kommer det til at betyde? Vi går trods alt ind i et forår med, ja, der er finaler fra nu af, og frem. Det kommer til at blive... underligt at gå til fodbold. Jeg tror, det kommer til at blive lidt ligesom at tage til Old Trafford, hvor at det, der er fyldt med turister, og der sker ikke rigtig noget, så lige pludselig er der nogen, der starter en sang, og så griber man den i 10 sekunder, og så falder det lidt fra hinanden. Jeg håber, spillerne kan få skabt den eufori, sådan så, at der måske ikke er sangen, men der bare er larm på stadion, fordi at så længe at der ikke er det her organiseret, så bliver det en yderst flad fornemmelse i forhold til, hvad man er vant til. Og en praktisk talt umulig opgave for, yeah. Yeah. For dem, der havde lysten eller modet. Jeg synes egentlig også, det er fint, at man går sammen om det her. Altså, at der er nogen, der også bakker alfa op i det her stemnings... det er ikke, fordi jeg har også haft min tanker omkring alfa, men jeg synes faktisk, at det her det er det ultimative våben for dem. Det er at smide deres passion for Brøndby. Ikke smide den ud, men smide den på gulvet og samle den op senere, forhåbentlig. Men det... Sidste række er jo et meget almindeligt våben i den slags. Det er fint, og men det bliver underligt at gå på stadion. Så lad os håbe, at vi vinder en masse kampe stort, så vi har noget at juble over. Uagtet stemning, så tror jeg, vi skal håbe på det. Ja. Det er rigtigt. Jeg tror så for den samlede aftale, der skal laves på et tidspunkt, måske også at den bedste løsning, det er den, altså det kollektive stemningsboykot. Jeg er selv meget nede over det, fordi altså det har været rigtig mærkeligt. Jeg var på stadion til de sidste kampe uden det altså sådan meget velorganiseret stemning. Jeg ved, der var nogle drenge og en gruppe, som der virkelig prøvede at gøre en stor indsats, og stor respekt til dem, men der manglede den der, som
Alfa har været i stand til at kunne skabe i de sidste rigtig mange år. Og det bliver mærkeligt, men det er jo også her, hvor det er, at vi som samlet fanskare også ligesom siger til klubben, der er nogen, der er meget pro, der er nogen, der er meget anti, men nu er det tid til, at der bliver lavet en aftale. Og, indtil da, så er det også fint nok, at man på en eller anden måde i fællesskab siger, så må vi lige afvente, og så må vi se, hvad vi kan give os selv, indtil I også har givet altså sådan lidt af jer selv sådan fra GFH's side af, ikke? Og prøver at komme os lidt i møde. Så kan man være sindssygt enig eller sindssygt uenig, men jeg synes egentlig, det er en okay måde at håndtere det på. Uagtet, at jeg synes, det er sindssygt ærgerligt, fordi at et Brøndby-stadion, der gynger og lager, der står op i tårn og går fuldstændig amok, og siderne, der også kommer med, det er jo, altså, det er jo drømmen for os alle sammen til første hjemmebanekamp. Det savner vi alle sammen, men inden at der falder en aftale på plads, så tror jeg heller ikke, det vil være hensigtsmæssigt, at der skulle være noget form for organiseret stemning, fordi at vi er så splittet lige nu som sådan fanskar. Så jeg tror egentlig, det er meget sundt, at der er nogle ting, der skal falde på plads, før da vi begynder at finde ud af, hvem og hvad og hvordan at stemningen og hele fankulturen i Brøndby, den skal samles og bygges op igen. Patrick, er der noget at berette, inden vi tager en pause med nogle videoer? For den danske andedam, så har OB valgt at lukke vinduet, har fodbolddirektør Bjørn Vestrøm sagt i Stemmer for Ådalen. Flot mand. Så har AGF ophævet med deres højreback Antonio De Alberto. Og så er Marcel Sabitzer landet i Manchester forud for en lejeaftale med Manchester United. Jamen, så må vi jo vente til CB vender tilbage med Saviola i rygsækken. Det kommer nok i næste time. Men indtil da, så er der nogle videoer. Og så siger jeg, ja, tak for lån af værtschansen til, til Nana. Og ja, vi er tilbage lige om lidt. Højtalerne på stadion, det, bliver det nu? Ja, det vil jeg tro, det gør. Okay, men jeg glæder mig til at høre Jump for fuld udblæsning så med ordentlige højtaler. Det vil jeg da gerne sige. Det gør jeg også, og alle kigger på Ole, så nu er der pres på. Ja. Hvor? Hvad har du fået til morgenmad? Hvad hedder det på norsk? Frokost. Siger det morgenmad? Morgenmad, ja. Det siger det. Ja, frokost er morgenmat. Morgenmat. Can you put some words on, in your opinion, what is unique for Brøndby, maybe compared to also the other clubs in the... Oh, that's easy to answer. I haven't worked in a club in my 30-year journey where the fans are such a central part of the organisation, in any shape or form. Jeg er ikke typen, der bliver stresset. Så får jeg lidt stress. Nu får jeg lidt stress. Kan jeg få taget nogle pasbilleder? Ja. Det der. Jeg har stress. Jeg har stress på. Halvandet minut tilbage. 20 sekunder. Tæller det, jeg står i kø nu?
højtalerne på stadion, det, bliver det nu? Ja, det vil jeg tro, det gør. Okay. Jamen, jeg glæder mig til at høre Jump for fuld udblæsning så med ordentlige højtaler. Det vil jeg da gerne sige. Det gør jeg også. Og alle kigger på Ole, så nu er der pres på. Ja. Hvad har du fået til morgenmad? Morgen. Hvad hedder det på norsk? Frokost. Siger det morgenmad? Morgenmad, ja. Det siger det. Ja, frokost er jo morgenmat. Morgen, ja. Morgenmat. Can you put some words on, in your opinion, what is unique for Brøndby, maybe compared to also the other clubs in the... Oh, that's easy to answer. Mm-hmm. I haven't worked in a club in my 30-year journey where the fans are such a central part of the organisation, in any shape or form. Jeg er ikke typen, der bliver stresset. Så får jeg lidt stress. Nu får jeg lidt stress. Kan jeg få taget nogle pasbilleder? Ja. Det der. Jeg har stress. Jeg har stress på. Halvandet minut tilbage. 20 sekunder. Tæller det, jeg står i kø nu? First day, there's always a mess, but that's a nice mess. Today, we have a lot of tests. I think today was a really good game from our side. Create a lot of chances, but also if you lose the ball, directly the press back to get them back, and then you are the boss on the pitch, and that's what we like as Brøndby. Jeg laver da mine afleveringer, men alt sådan noget som lektier og sådan noget, det er jeg dårlig til. Så jeg møder op, laver de fleste afleveringer, og så er det det. Det er ikke det helt store for mig. Velkommen tilbage her til... men altså, okay. Velkommen tilbage til 3.dk's Deadline Day Show. Ja, vi har skiftet lidt ud heroppe i panelet, men først vil jeg egentlig gerne lige stille over til dig, Patrick, for lige at høre, om der er sket noget, mens vi har været væk. Eller er det bare sådan en død Deadline Day, det her? Ikke det helt store. Jeg så lige en boldartikel, hvor at Silkeborgs... sportsdirektør Kent Madsen er ude at sige, at de har i hvert fald åbne arme over for Gammelby, hvis det ender med en ophævelse i Brøndby. Så de lukker i hvert fald ikke den ned i forhold til en retur til det jyske. Alright. Vi må se, hvad der sker med det der. Men det er vel ikke så afhængigt af deadline day, kan man sige, om han ophæver eller ej. Nej, det tænker jeg ikke. Jeg tænker i hvert fald bare, at det er en melding for dem om, at fordi de har været lidt kede sammen med det i medierne. Ja. Ja. Fornemt. Jamen, så er vi jo tilbage her på the main stage, skulle jeg lige til at sige, at jeg har fået besøg af dig, Christian Larsen. Du er det, man på engelsk kalder head of talent, eller daglig leder, talentleder i Brøndby Masterclass. Velkommen til. Jo, tak. Har du haft en travl deadline day i dag? Ja, travl. Ja, du er altid travl. Ikke så meget med transfers og sådan noget, men med en masse andre ting. Ja. Så har der været rigeligt at se til i dag også. Men I har lavet en forlængelse? Ja, vi har forlænget med Daniel, en af vores U17-spillere i dag. Mm. Som har fået sin første rigtige kontrakt i dag. Så det var han glad for. Ja, det er da dejlige nyheder. Ja. Larsen, vi skal jo tale lidt om Masterclass i den her time. Kan du ikke starte med at give sådan en opdatering på, som du ser det, hvor står Masterclass lige nu? Altså, hvor stærkt står vi i forhold til også nogle af vores konkurrenter? Jeg synes, at det på en eller anden måde er en lidt speciel periode. Jeg synes, at Brøndby har rykket sig helt vildt på akademiniveau de sidste år. Og vi ligesom er klar til at træde ind i næste fase af noget,
der har et lag mere af noget skolesamarbejde og uddannelse, og et lag mere i forhold til spillernes dagligdag, som vi lægger op mod. Vi er startet på det, men der kommer sådan en lidt større ændring til sommer i forhold til nogle træningstider om formiddagen og sådan noget. Så på den måde har vi egentlig rykket os så langt, at vi er klar til at tage det her step, som er spændende for os. Mm. Og altså, kan du fortælle lidt om rammerne også i masterklasser? Der er jo blevet postet lidt penge i hvert fald at få opgraderet nogle faciliteter. Jamen, der er ingen tvivl om, at det, der er sket med, at vi har fået rigtig flotte personaleforhold, vi har fået rigtig fine omklædnings- og mødefaciliteter omkring vores drenge. Vi har fået samlet akademiet fra U13 til U19 i kælderen på Brøndby Stadion, hvor tidligere har det været lidt delt. Så i forhold til det her med at samle drengene og have dem som både forbilleder og kunne se lidt op til hinanden og så videre, der er det bare blevet markant bedre. Mm. Så vi er meget positive på hvad kan man sige, udgangspunktet i faciliteter og når vi kigger fremad. Hvad er det, der er sket? Altså i forhold Jamen, til, det er nye omklædningsrum, det er isbad og sauna til U17-19-drengene, og det er mødefaciliteter og personale opgradering på, at de bare har mere plads og et hvad kan man sige, et miljø, man har lyst til at arbejde i. Mm. Så på den måde så er det med til at puste til kulturen positivt og til arbejdsglæden forhåbentlig også. Hvor står, altså hvor er vi, når man taler faciliteter, for eksempel i forhold til, det kunne være FCK, det kunne være FC Nordsjælland, nogle af de andre, vi sammenligner os med? Ja, vi ligger helt i toppen, og det er klart, at når det lige er blevet lavet, så er det noget af det bedste. Mm. Og det er jo også nogle rammer, der stiller nogle forventninger, både til akademiet, men også til spillerne og vores ambitionsniveau, så det skal vi jo også leve op til. Inden vi startede livestreamen her i aften, der fik vi lige vist en forpremiere på tredje afsnit af den dokumentarserie, som vi totalt andet end at jeg er en juice render og filmer lige pt. Den udkommer i morgen til dem, der ser med på stream, så kommer I til at kunne se den i morgen. Men kan du ikke, nu til mig, vi har talt ufattelig mange timer om det her, så måske mere til dem, der ser med, fortælle lidt om Hov, Patrick? Jo, jeg har lige fået en på LinkedIn. Ej. Ej, ja, den kom nu. Kig ja. På LinkedIn, mand. Ja, min computer er opdateret der. Kom nu. Okay, hvad sker der? Så. Tak for indsatsen, Rosted, og velkommen til Frederik Winther. Så trykker vi lige på den her. Brøndby siger i dag farvel til Sivert Rosted, da den norske midterforsvar rejser til MLS-klubben Toronto FC for at handle sine personlige vilkår på plads. CV fortæller i samme artikel, Frederik Winther kommer ind og udfylder en vigtig plads efter Rosted. Vi kender Frederik som en venstreben midterforsvar med flere for spillet fremover, som Jesper Sørensen allerede har et godt kendskab til. Vi glæder os over tilføjelsen og til at byde Frederik velkommen til Brøndby. Frederik fortæller om sit skift til Vestegnen. Jeg ser frem til spændende forår i Brøndby IF. Allerede i min tid i Lyngby kendte jeg til interessen, som jeg selvfølgelig var smidt over. Og nu får jeg så muligheden for at hjælpe holdet i de næste 5 måneder, for hver kamp er vigtig for os. Knap 3 uger til første 3F Superliga-kamp, hvor vi skal møde AC Horsens. Så nu er alt mit fokus på at komme godt ind på holdet og se frem til træningslejren og ikke mindst til at møde truppen og lære dem alle sammen at kende. Frederik Winther får nummer 4 og rejser med den øvrige spillertrup til Portugal formiddag. I morgen formiddag. Okay. Jamen, så fik vi sgu da lidt breaking news. Skal vi ikke lige give en hånd til vores... vi har fået en ny nummer 4. Ja. Ja, men altså. Larsen, er det en spiller, du kender? Ja. Frederik Winther? Ja, det er det. Altså, det er jo klart, når man har været omkring akademifodbold og ungdomsfodbold her de sidste år, så har vi også set Frederik spille. Mm. Og han nåede også at spille for Lyngbys første hold, men også på akademiniveau. Vi skal nok tage lidt mere snak om Frederik Winther i næste time. Nu vender vi lige for en kort bemærkning i hvert fald tilbage til masterclass. Men hvorfor vil I gerne åbne kælderen for os, så vi kunne give et indblik i livet i masterclass? Jamen, først og fremmest så tror jeg, der er en ro omkring det, vi laver. Vi hviler meget godt i os selv, hvis man skal sige det. Så på den måde, så er det ikke så farligt for os, at,
vise lidt af, hvad det er for noget, og hvad det er for en størrelse. Det håber jeg også, at der bliver sat pris på, men det her med specialister og folk omkring, og hvad er det i daglig arbejde egentlig med de her unge mennesker? Så det håber vi også, at vi kan sætte lidt fokus på. Hvordan har du oplevet det indtil videre, og den feedback, der har været på det? Meget positiv feedback. Så jeg tror, at det her det er et område, som man hører meget om, men ikke rigtig har en fornemmelse af. Jamen, hvad er det egentlig for et stykke arbejde, der bliver lagt for dagen på sådan nogle akademier her? Så på den måde, så er det blevet taget meget godt imod. Og jeg tror også, vores drenge synes, det er sjovt. Tror du også lige om det kan være noget, som kan være med til at tippe en eller anden vægtskål næste gang, du sidder og skal hive en spiller til Brøndby og kæmper med? Måske det kunne være Nordsjælland eller Lyngby eller whatever. Det kan i hvert fald være en måde at vise faciliteterne frem på, eller give sådan et lidt mere et indblik, hvis man ikke kan vise det til en spiller, der ikke spiller i Brøndby. Mm. Så på den måde, så tror jeg da helt sikkert, det er et rygsted, eller det kan være forældre, der gerne lige vil se de her videoer, for at få et indblik i, hvad Brøndby er for en størrelse. Ja, hvad hedder det? Hvis vi også skal kigge lidt på trupperne, nu sidder du jo med sådan det forkromede overblik, så hvis man skal sætte lidt overskrifter på, så arbejder I med både på 17 og 19, som er dem, vi følger, med relativt smalle trupper, ja, og relativt unge trupper. Ja. Kan du prøve at sætte lidt ord på tankerne bag? Ja, og det er jo noget, vi har gået og tænkt over strategisk gennem noget tid. Lige nu rammer vi en U17-trup på omkring 19 spillere, for eksempel, hvor vi også oplevede med et par rigtig spændende overgange med 05'erne og 06'erne, at der havde vi en U17-trup på 30 mand. Det er for det første rigtig mange inde i omklædningsrummet. Det er også den tid, som træneren har til den enkelte spiller, som specialisterne har til den enkelte spiller, bliver også mere fordelt, og måske allervigtigst, så er der noget spilletid. Hvor vi også er nået til et sted, hvor vi siger, at vi tør godt tage nogle tilvalg, og også nogle gange nogle fravalg, for at prøve at se, om vi ikke kan give vores talenter de bedste muligheder for at blomstre. Der skal være hård konkurrence i Brøndby, men vi skal også ture ikke at være en masse spillere, som spiller for lidt, eller får fordelt for meget, for lidt tid til den enkelte spiller. Mm. Hvor meget sådan samarbejde på kryds og tværs er der? Altså det, nu har jeg jo set med egen øjne, hvor meget der er i forhold til 15, 17, 19 med spillere op og ned. Men også i forhold til Superligaen, for der er jo to lige nu, der er lidt inde omkring holdet og snuse. Det er Nuanati og Ludvig Bro, som begge to er lidt med omkring Superliga-holdet. Ja. Prøv at forklare lidt om sådan de der processer i forhold til op ned. Om det er klart, når vi får lidt smallere trups, så gør det også, at vi på akademiet skal arbejde endnu tættere sammen. Det skaber jo et naturligt behov for at kunne matche nogle af vores dygtige spillere med årgang over. Det gør en naturlig del af, hvis vi skal spille 11 mod 11 til træning, og man kun er 18 i truppen, jamen, så skal man have nogle spillere, om det så er nogen, der træner med fra Superligaen ned på U19 eller nogle U17, der træner opad. Og det er jo sådan, vi gerne vil arbejde på akademiet. Så det stiller større krav til vores samarbejde, og det er også spændende at forsøge at gøre det og stadigvæk få en optimal udvikling for spillerne. Mm. Noget jeg har bidt mærke i, som har ændret sig over de senere år, det er at i Brøndby er vi blevet, vi giver flere kontrakter, som rækker ind i spillernes seniortid, end vi gjorde tidligere, hvor det mere var kontrakter, der løb måske ind til de var færdig som U19-spillere, og så enten så smuttede de, eller også så fik de ligesom en ny kontrakt. Kan du, altså, hvordan kan det være? Altså, hvad er det for nogle fordele, der ligger i at lave den type planer med spillerne? Jamen, først og fremmest så har vi et uddannelsessystem, hvor vi har lavet et samarbejde, jeg har haft i mange år med Brøndby Gymnasium, men også har fået tilrettet en HF på 2,5 år, som gør, at man ikke ender med at skulle kæmpe om at blive Superliga-spiller og have en hue på samtidig. Vi har fået mulighed for at fordele noget tid ud over U19-tiden, men der er ikke nogen tvivl om, at det er jo også en måde at vise nogle spillere, at man tror på dem, og at der også er en tålmodighed med dem. Og at der er nogle spillere, der er klar, når de er 16, men der er altså også nogen, der er klar lidt senere, og det giver også en lidt mere rolig transition, at det ikke er per den dato, hvor alle går fra U19 til
til Superliga, men vi kan gøre det på det tidspunkt, hvor spillerne er klar til det, og også give dem de udfordringer undervejs, som vi synes, der skal til for at rykke dem. Ja, og vi kan jo se på en spiller som Bertram Kvist for eksempel i den her sæson, det der med, at det kan godt være, at han er Superliga-spiller sådan på papiret, men han har spillet flere U19-kampe, end han har spillet Superliga-kampe, så det der med, at det er sådan en flydende overgang. Ja. Ja, jeg tror netop det, som du siger, at hver enkelt case vil være forskellig. Der vil være ham, der har fået en aftale, men som man ikke ser at træne med Superligaen endnu. Der vil være nogen, der er oppe at træne med. Der er nogen, der allerede er landet, der måske skal spille lidt nedad. Og så er der nogen, der er kommet ind og spille på stadion. Og sådan er det jo forskelligt også i talentudviklingsregime. Men vi skal prøve at have den der åbne tilgang til, at de skal have mulighederne for at spille sig ind i truppen. Og omvendt skal de også gøre sig fortjent til det. Mm. Når man sådan ser på Masterclass udvikling siden du kom til, så er der også sket noget på, altså nu lavede vi afsnit 2 af opstarten med Carl Emil, som er analytiker. Altså det kunne jeg også forstå var sådan noget relativt nyt faktisk, at der var en analyseafdeling i Masterclass. Ja, det er jo, jeg plejer jo nogle gange at sige, at de sidste 3 år er jo sådan noget gået fra 7 specialister til 20. Og det er jo blandt andet analyseafdeling, der lige nu er på 3 mand. Vi har 5 fysioterapeuter, vi har altså sådan, hver de her specialistområder er der kommet flere folk omkring. Mm. Også fordi, at hvis vi er de der 90 spillere, små 90 spillere i Masterclass, jamen så er det ikke meget at have en fysisk træner eller en analytiker, fordi at vi har jo en masse drenge, der skal rammes positivt af de her specialister også. Ja, så der er sket virkelig meget i Masterclass over de senere år. Ja. Altså, hvordan ser fremtiden ud? Er der flere ting, I skal opgradere på, eller handler det nu om sådan at få... Jamen altså på den korte bane, så er det jo det her med den her lidt, hvad kan man sige, ændring til sommer med, at der vil være flere formiddagstræninger for de unge mennesker, og de kommer til at have tidligere fri. Så når de er fri fra fodbold og skole, jamen, så er det tidlig eftermiddag, hvor det lige nu også har været nogle aftentræninger eller sen eftermiddagstræninger. Og det gør jo også, at vi er nødt til at kigge på organisationen i forhold til, hvis man skal kunne gå på træningsbanen kl. 9 om formiddagen eller kl. 3, jamen så skal vi have organiseret os på den rigtige måde. Og det har vi jo gjort over tid, men nu bliver det lidt op mod sommer, at der også kommer et par justeringer. Og så her til sidst, inden jeg vil lade dig slippe og komme hjem i seng efter en lang arbejdsdag, garanteret fra klokken 8 i morges og nu til klokken 10 over 10 om aftenen. Kan du sige lidt om scoutingen i forhold til Masterclass? Også måske igen sammenlignet med nogle af de andre akademier, som vi sammenligner os med, fordi kigger man i København, så har de mange islandske, norske, svenske talenter. Kigger man i Farum, jamen de har deres Right to Dream Akademi, hvor de plukker fra. Så vidt jeg ved, har vi nærmest kun danske spillere. Ja, danske drenge. Ja, ja, og det er også udgangspunktet nu. Vi har jo det her princip med indenfra og ud. Så er det klart, at vi er også et sted, hvor vi ser, at hvis muligheden byder sig for et toptalent, fra et skandinavisk land eller noget, jamen så er vi også et sted, hvor det også kan lade sig gøre. Men det er klart, vi har en tro på, at de drenge, der er først og fremmest omkring Vestegnen og i Københavnsområdet og Sjælland, at der er rigtig mange talenter. Og det er der også i hele Danmark. Altså det er et land med rigtig mange dygtige spillere, så der er absolut rigtig mange talenter at finde i Danmark også. Så det er ikke nødvendigt, men vi er klar til, hvis muligheden byder sig, men jeg kan godt lide, at vi tror på dem, som vi tilvælger, som jeg starter med at sige. Så nogen, de fisker i en sø ned i Ghana, nogen fisker i en sø op i Norge, og vi fisker i en sø ned i Roskilde. Er det ikke sådan, der kommer godt nok mange på Roskilde? Ja, og nogle gange er det sådan lidt i perioder. Det kan være gode årgange, det kan være... hvor der er befolkningstilvækst, der er familier, der flytter ind og sådan noget. Så på den måde, så rykker det sig også i ungdomsfodbolden.
Har du noget, Larsen, du sidder og brænder ind med, som du gerne vil, som jeg måske har glemt at spørge til, eller et eller andet, som du synes er vigtigt at tale om i forbindelse med masterclass? Nej, kun at... Jo, jeg har faktisk et spørgsmål med. Ja, ja. Jeg ved, I har sådan en lille ønske om faktisk at få nogle flere folk ud og se nogle af de her masterclass-kampe. Ja. Er det ikke rigtigt? Så kan vi jo sende en opfordring her, nu vi sidder her. Altså, vi synes jo, vi har fået rigtig fine forhold på bane 2, til når vi spiller hjemmekampene og vi synes jo, at Brøndby kan noget særligt på det her område, når drengene bliver interviewet, og den opmærksomhed, der er omkring det. Og det vil ikke gøre også noget, at der var nogen, der kom ud og så de her kampe. Det tror jeg, at drengene vil sætte pris på, og også vil kunne få en endnu bedre uddannelse i forhold til det at skulle ind og spille på stadion. Så en stor opfordring herfra i forhold til at komme ud og se vores U17-19 drengespil. Ja, og sådan, i hvert fald sammenlignet med Brøndby i efteråret, så var det ret sjovt at komme ud og se U17-19. Der var lidt flere mål, og der var lidt mere chubang-fodbold, end det vi blev præsenteret for ind på Brøndby Stadion i hvert fald. Så også en opfordring herfra at komme ud og se. Det er også ret sjovt at vide, når det så er, at der kommer en ung mand, som Svartov op på førsteholdet, eller Kvistgården, eller hvem det nu er. Så ja, må jeg se, han spiller sådan og sådan. Det er altså, det er ret sjovt. Og det er hyggeligt, og der er kold øl i klubhuset og alt det der. Det spiller bare. Ja. Larsen, tak fordi du havde lyst til at komme forbi os her. Nu, nu stiller jeg lige over til Patrick, og så kører vi lige nogle flere masterclass-videoer. Og så kører vi lidt udskiftning i panelet her imens. Hvis alle er med på den, så er det det, vi gør. Ja, der er en 0-1 dansk målmand, Andreas Søndergaard, og Olof Hansson har gået hver til sit et halvt år før tid, og har frit til at kunne finde en ny klub. Og jeg kan også se, at der er nogen, der spørger om her i salen, om det kunne være, nu hvor du havde en ekspert på området, der måske lige kunne sætte nogle ord på, om det kunne være et spændende målmand for Brøndby at hive ind, hvis nu Egidius ikke var klar. Jeg er en, der kom tidligere afsted og gjorde det godt, også i hvad kan man sige, som ungdomsmålmand. Og ind omkring landsholdene og så videre, har den der statur, som gør, at de engelske klubber bliver interesseret. Så det er en høj og stor målmand. Jeg har ikke set ham så meget på det sidste i forhold til, hvor han har spillet i Wolverhampton. Men en rigtig dygtig målmand, og klart en af dem, der var bedst i sin årgang, inden han røg afsted. Så jeg var ikke overrasket over, at han røg afsted, også kvæg hans fysik. Ja, spændende. Og ellers er der ikke sket det helt vildt store. Nej, men det er okay. Skal FCK ikke hente Bentner eller et eller andet mærkeligt, som vi griner i dag? Nå, Larsen, i hvert fald tak, fordi du kom forbi. Der kommer lige nogle masterclass-videoer lige om lidt, så er vi tilbage med U17-cheftræner Menno van Dam her i studiet. Hvis vi ved, at det er der, hvor alle mål bliver scoret, så er det også for vores job som back, hvis vi skal lege med ind i jeres rolle. Hvordan får vi arbejdet derind, og hvad type indlæg skal vi lave for at komme derind? Ole nævnte også lige CV, det her med masterclass. Altså, kan du prøve at blive lidt mere konkret på, hvad kan der ske der? Altså, bliver der budgetteret flere penge til spillere dernede, eller er det mere faciliteter? Det er jo sådan set lidt der, at konkurrencen bevæger sig hen i europæisk fodbold, ikke bare dansk og skandinavisk fodbold. Det er jo, at udviklingen af værdi sker tidligere og tidligere. Så derfor så skal vi være meget opmærksom på at være attraktiv som klub. Det handler selvfølgelig dels om den know-how, og vi kan stille til rådighed, men også om de faciliteter, der er, som vi kan tiltrække spillere på. Og så selvfølgelig, at vi har et førstehold, som klarer sig godt. Så ja, med få ord, vi er også parat til at investere, også i at konkurrere på de største talenter i Skandinavien. Nice. You see the dressing room. It's a little bit different. First day, there's always a mess, but that's a nice mess. Today, we have a lot of tests. I think today was a really good game from our side. Create a lot of chances, but also if you lose the ball, directly the press back to get them back, and then you are the boss on the pitch, and that's what we like as Brøndby. Okay. Nice ending. Perfect cut. Yeah. You satisfied with that? No. Okay.
You can do better now. Ja, jeg starter lige på dansk. Hvad hedder det? Velkommen tilbage efter en lille kort pause i masterclass-tegn. Nu har jeg fået nyt forne besøg her i studiet af en af dem, som I lige har set en masse video med her. Og så skifter jeg ellers over til engelsk eller sådan noget English Dutch. Dutch. Yes. Okay, I will try. No, let's do it in English, and then we will see if we can manage. But Menno van Dam, welcome to the show. Tak. What do you think about seeing yourself on all these videos? I'm just lost a little bit of weight. Okay, that's what you take from it. Okay. No, it's I think it's nice and good for the people around Brøndby to see inside of the masterclass, because we I'm new there, but if I see how hard everyone works inside to try to get the new Swarto in the stadium, yeah, it's really enjoy, and hopefully people can see that that energy from back in this episode. Yeah, can you maybe first of all put some words on how you experienced the move from Holland to Denmark, the switch in clubs and country and everything? Yeah, I was before I was the trainer of Heerenveen under 21, and I did there also under 19 and 15. Yeah. I have a dream, and a dream is to become a head coach in the football. And my feeling is that you need experience also abroad as a coach. So at the end of Heerenveen, I was looking for a new challenge. And I know I was sitting watching my sons, they play football, and I get Klaus Rasmussen on the cell phone, I don't know, Denmark. And so that was the start from the first conversations with Klaus and Christian. And then you come to Brøndby, you get the seats of sightseeing through the basement and to the stadium. And you get a lot of background from some players from Heerenveen, because they have a lot of Scandinavian players. And they're all positive about Brøndby. And yeah, and then I think it was end of July, 18 July, we start. And yeah, then I know what the Brøndby virus is. So if you once you are in, then then you get all the energy, and it is different between Holland and Denmark. They say we have we are a little bit the same people, they say, but in the football it's different. In Holland it's only on the ball, and the intensity can a little bit higher. But in Denmark, I'm really impressed of the intensity what the guys give in the training sessions and in the games, and that's nice for a coach. Yeah, because we hear you talk a lot about the Brøndby style. This is how we play. Can you explain how that matches with the vision of football that you have and the vision of football that Brøndby has? Yeah. Brøndby wants to press high. We want to be aggressive. We want to entertain the people around. We want to have quick football through the middle. But a lot of transitions. If you lose the ball directly, we talk about rings, but directly press on the ball and try to score as soon as possible. But and that's, I think, really good in the masterclass. But you must also improve the style of play on the ball. Because we believe if you get longer the ball, sometimes you get more energy. If you keep more energy in the game, so you can always longer and the transition in the game. So we try now to improve more precision with the ball, and that fits more with the Dutch identity. Can you say anything about how on how high a level is the masterclass in developing players compared to your club, for example, Heerenveen, was it? Yeah. I think that's a little bit similar. We in the Brøndby bus of a Brøndby masterclass. There's a lot of players right now. I think it's right now 5 players from the masterclass is in the start lineup from Brøndby, and right now in Heerenveen is not an academy player in the lineup, but we had a lot over there, like Hakim Ziyech,
everyone knows him now, of course. Michel Flapp, that are players they sell for a lot of millions to other club. So they also live from academy players. And I think also Brumby must be, I was the first time in the stadium and you can hear on the crowd who's a masterclass player or not. And that's for a youth coach, of course, very exciting to hear. Mm-hmm. Has anything surprised you about Brumby? Every day is always some surprise, and Christian Sørensen, the under 19 coach, say every day to me that I surprise him every day. But the most surprise I had was the people around Brumby, the how much people want to know something. When it was on the internet that I signed, how many people around Brumby looking for contact in socials, and that was a little bit that was a surprise in how much that was. You had a great season so far. Yeah, you lost one game. That was the mask game. When you start from, if you don't lose, yes, we're gonna wear a mask, and that was. But no. No. Because you lose to Randers or EGF. I don't remember. Randers. But can you say something about the first part of the season, and what can we expect from the second part of the season for you guys? The first part of the season, first half, that was, I think in the beginning, everything was new, and you know, what I now know that a lot of teams are analyzed, of course, also we have so much data right now, the Brumby teams. And they expect us every time what we do, the fast play through the middle. And but I think in the beginning, because I was new and we did it a little bit different, we could surprise the other teams. And we have, of course, also a lot of quality in the teams. And they find each other, and it's working, and we get a lot of box entries because we have on the fullbacks very good players who can also run a lot. And they create if the fullbacks are gonna run on the sides, they create wide from the defenders, because the fullbacks for the other team must go wider, so we create space in the middle to go to the goal. And that was in the beginning very successful. Yeah, and then you come in a flow, and some players gonna play on other positions. Yeah, and that was a good first half season. And the second, what I a little bit understand was that also we bring players up, for example Philip, Adam and Noah, they're gonna play now in the 19 and probably sometimes also under, but it means also that other players get chance, so some qualities just go out in the team and other qualities comes in, but the style of play stays the same, but maybe with some a little bit different touches. But when I talk to the players, they say we're gonna go for the championship. Nah. Yeah. That is a good motivation. I hope that we can. We have the big. We start with big games. Two times Michelin, then Copenhagen. I hope that we can play how we want to play against the teams. Okay. With a good result. Yes, please. Especially against those guys. And then we see you a lot on the TV right now, because we do this documentary. We follow you, we follow Kunde, we follow the team. How has that been for you to like open up your workspace like that? Yeah. I think also for my to myself, it's good for my development, because my dream is to become a head coach, and a head coach you must just do this every week. So the experience what you get from being in front of the camera, reactions on what you say, what you do, that's good for me. But also you see also from other coaches, they come and connect with you because they want to know how you work. So you get also a connection with other coaches, so you can talk about football. Yeah, that's good and nice. And of course,
Kunde and me, we have a lot of fun together, and we can now use also some nice clips where we can also a little bit make fun. Yeah, but he mocks you for your English. Sorry? He mocks you a little bit for your English. Yes? Yes. Yeah, but you know, sometimes on a day I must talk Dutch with my family and friends. Then I must learn Danish, so I talk Danish, and I must, of course, talk English. And sometimes you use from all the three languages some words in one sentence, and then sometimes, yeah, it's for me also difficult. But you are learning Danish. Yeah, one word I heard. It was here, her, and ballen verzamelen, and hoe gaat het met jou? Now I have to repeat what Kunde said. It's not for samlen, only people for samlers. Yeah, yeah, but that's good. That Kunde, that's it. I try. That's good. Patrick, må jeg lige stille over til dig? Ja. Bare lige hurtigt, fordi der er et eller andet vildt rygte. Jeg ved ikke helt, om det overhovedet er noget, vi skal tage seriøst, men jeg synes lige, vi skal måske berøre det. Ja, jeg blev godt lige tagget i det. Der går på nogle Gent News, at Brøndby skulle være inde i billedet for Jens Hauge, som er lige nu udlejet fra Frankfurt. Ja. Hvad står der? Der er stadig noget mystik omkring Hauge, Brøndby og Groningen kunne være mulige destinationer, men det kan også være, at Nordmand ender med at blive igen på grund af de mange skader. Han håber på enhver spilletid. Vi må vente og se, hvad der sker. Vi snakker Jens Peter Hauge, som for hvad? Ikke så lang tid siden blev handlet for 10 millioner euro. Ja. Til Frankfurt fra fra Milan. Burde glemt. Ja. Til Milan, så til Frankfurt. Ja. Ja, det vil være noget af en hylde, hvis hvis det har noget på sig i hvert fald. Ja, lad mig lige sådan sige, jeg synes det lyder som et som fis i en hornlygte, men altså holder du øje med den? Ja, det gør jeg. Okay. Så kan vi samme ombæring bare lige sige, at Fassa melder, at nu er den god nok. Midtjylland signer en ny nier, der hedder Astrid Selmani. Astrid. Ja, Selmani, ja. Og det skulle samtidig åbne døren for, har jeg læst, at de sender Soy Kabar videre, muligvis til Cardiff. Hvad er den ikke sket? Det troede jeg faktisk var sket for længe siden. Men jeg elsker, når fodboldklubber henter spillere med pigenavne. OB hentede for et par år siden en spiller, der hed Nana. Mm. Ja, det er sådan noget, jeg kan gå op i. Så jeg bare prøver at følge lidt med på feedet, Patrick. Men er der mere, vi lige skal have med den der? Ikke hvad jeg lige. Jeg følger op, hvis der kommer noget mere end, ja. Okay. Og hvem var det, der havde den der Jens Peter Hauge ting? KAA Gent News. Hvor mange følgere har den profil? 325. Så. Så det jeg siger bare. Det var måske derfor, jeg ikke lige brød ind tag det med et grænsat. Jamen, ja, vi skal spice det lidt op. Ja, skal spice det er helt i orden. Men tag det for, hvad det er, og så ser vi, om der kommer til at ske mere i Brøndby. Så vidt jeg ved, har vi ikke været ude at lukke vinduet endnu, som han ellers plejer at gøre kl. 19, lige når vi går live eller et eller andet. Det kunne da godt være, det er Hauge, han er på vej til at hente i lufthavn med sin kuffert. Ja. Vi må se. Men nu, I want to ask you, actually. This transfer window got a player from Alkmaar? Yes. You know him? Yes. Håkon Evjen? Yes. What do you think about him? It was funny the day that he presented with Brumby, the assistant coach of AZ. I did together with him the course of the football license. He texted me from congrats with the I say why? They were very happy with him. And they also think it was a very good player. And the games what I saw from the Dutch league, I was impressed. So it was for me also a nice surprise that he came to Brøndby. Do you think he can make a difference in this Brøndby team? I give him the time, and at the end, I think he can for sure make the difference. And he has a good age. He has a good technique. He has good feeling for space around the box and the goal. And on that position, I think we also need a player like that. Mm-hmm. And anything you want to say that I didn't ask you about or anything?
you have on your heart? No. No? Thank you for the invite to come over here. And for all the good questions so that you don't have any more things to say. Take that as a good thing. Yeah. Yeah? Maybe. Er der nogen fra salen, der har spørgsmål? Vi har en hollænder. Spørg om han kan sige noget på dansk. Can you say... Yeah. No, don't do that. I can do it, but then you must also do something Dutch. Okay, that's the deal. Okay. You start. Hvad var det? You know, I live in don't gonna start to laugh. I live in Rollo. I order a cab, and I tried 3 times to say where I live, and then I saw my cell phone and said, ah, Rollo. So I don't start this again. Rollo. Rollo, yeah. Okay, I can say something in Dutch. I'm very good at language. Scheveningse schoenen. A little bit slow. Scheveningse schoenen. Scheveningse. Ningse. Schoenen. Like the zombie apocalypse suddenly appeared on the main stage here. No, I think Menno, we will enjoy following you and the team for the rest of the preseason. Yes, and thank you for joining us here on the show today. Now we'll just take a few videos. Og Morten Svanden, han vil simpelthen ikke dræbe det der Jens Peter Hauge rygte. Altså, nu kører han flight tracker og alt muligt på hvad? Et fly fra Frankfurt eller hvad? Det kan da godt være, at han flyver med rotfly. okay, ja, vi kører lige et par videoer, så jeg lige kan få en wingman herop, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Altså, jeg kommer fra en lille klub i Sverige, ikke? Med ikke så mange fans, vel? Og så kommer til Skandinaviens bedste fans. Det skulle lite forske. Allaredan det här med Fenerbahce första gången var ju något helt nytt för mig. Och få gå det till och göra det för värdkamp, det var skulle speciellt. Och sen när man fick en, vad ska man säga, när de inte kunde sjung mitt namn utan det blev en lång sang utav det, så blev det skulle, det var skulle fett. Det kunde jag gott li. The dressing room, it's a little bit different. First day, there's always a mess, but that's a nice mess. Today, we have a lot of tests.
Eliterne læste på, okay. Hvis det bliver relevant. Vi er på. Og så er vi tilbage. Jeg har lige fået lidt, nye gamle ansigter i panelet her igen. Så hvad siger I til, nu kan vi lige starte med Frederik Winther officielt. Ja. Hvad siger I til den? Ja, så som jeg nævnte, da det var produktbasis, så synes jeg stadig, at jeg er ikke så stor tilhænger af de der kortvarige lejeaftaler, og nu er det så også lige fra en fra Augsburg. Det kan nok godt skære nogen lidt den forkerte vej, men altså med dem, der er kommet ud, så giver det fint nok mening, at der skal en gradering ind, som man, jeg går ud fra at vurdere med det samme, vil kunne gå ind og præstere på et eller andet niveau. Så altså lige med helikopterperspektiv, så giver det fint nok mening. Det er mere selve aftalen. Jeg aldrig har været stor tilhænger af de der kortvarige lejeaftaler uden... Skal lige have noget mikrofonmærke her. Sådan uden de store fremtidsperspektiver, fordi der nemlig ikke er noget med en option, der i hvert fald er officielt. Så, men altså, det giver fint nok mening. Det er bare aftalen, jeg ikke er så glad for. Jeg synes, det er... Ja, Patrick? Så havde jeg bare lige at få lidt med på BT, og faktisk må lige live og sagde, at han havde hørt sig på klubberne i forhold til at lukke vinduerne, og svaret tilbage fra Brøndby var ikke før 1359. Okay. Ja, ja. Godt nok. Så gammel bygger stadig godt ryge. Ja, ja. Super. Oscar Fellinius på leje. Det lyder over. Jeg synes, det, der er mest ærgerligt med Frederik Winther, det er, at hvis der ikke er en frikøbsklausul, så synes jeg, som du siger, så er den sådan lidt for mig ligegyldig. Fordi at, så er der ikke en kommende værdi for Brøndby i at give ham en masse spilletid. Så kan vi lige så godt se, om Alves har niveauet, eller om Vrå har talentet, hvis det er det. Altså, hvis tingene er faldet på plads i Superligaen. Så jeg synes, den er underlig, hvis ikke den kan skabe succes på den lange bane for Brøndby, og det ser ikke ud, som om den kan det. Der er i hvert fald ikke nogen, der har meldt noget. Jeg har søgt og søgt og søgt. Der er ikke nogen, der har meldt noget omkring en frikøbsklausul, og det synes jeg er ærgerligt. Ja. Ja. Det var noget at sukke derovre. Ej, mand, hvor fucking frikøbsklausul. Men den del er jeg sådan set enig i. Man kan sige... Man ved jo ikke, hvad der sker. Altså, hvis Augsburg ikke ser ham som en del af fremtiden hos dem, altså, så vil han jo være realistisk at købe fri til sommer. Men jeg er sådan set enig i det der med, at det havde jo været federe, hvis den var der. Fordi det gør nogle ting nemmere. Fordi man kan sige, præsterer han for os godt i foråret, jamen, så kan det godt være, at Augsburg lige pludselig siger, fedt nok, mand. Ja, eller en anden klub. Synes, at, han, og så er det ligesom free for all på den måde. Ikke? Og hvis ikke vi ender i Europa, og lige pludselig lad os sige, en klub som Midtjylland står og vil give en masse penge, altså hvad holder ham fra ikke at tage dertil lige pludselig? Ikke? Altså det er lidt ærgerligt, men sådan er det. Vi tager det, som det kommer. Mm-hmm. Hvad skal vi sige noget om... Undskyld, jeg sidder bare lige og på Twitter. Pissegodt fjernsyn. Skal vi sige noget om det der Jens Peter Hauge? Altså, er det ikke totalt urealistisk mærkelig rygte? Altså? Vi har fået bekræftet på Flight Radar, at den er næsten 100%. Jo. Så vi kan da godt forholde os lidt til det. Og så har vi kørt mod Lufthavn. Jeg har i hvert fald kørt væk på Brøndby Stadion. I en lynhurtig Audi, så det kan kun være for at hente Jens Peter Hauge. Jeg vil sige... Jeg vil ikke lukke noget som helst i forhold til, når man kigger på, hvilke sæsoner han har haft, siden han forlod. Fik ikke meget spilletid i AC Milan, har ikke kunnet spille sig på holdet i Frankfurt. Og så har Jobbe jo lavet et godt agentarbejde og sagt, når Gent ikke virker, så er det Brøndby. Fordi at når du tager til Brøndby, så går der et år, og så spiller du Euroleague-final. Og det er jo perfekt. Så det er jeg kan ikke afskrive den jo, men jeg vil sige, det medie, du spurgte om, hvor mange følger de har, det er måske lidt upålideligt, men igen... Vi klynger os til noget. Ja, vi klynger os til noget. Han er 22 år, han er fra Norge. Det er en CV. Jamen, det er jo en CV-transfer, der This vil noget. This is brand new information. Den er jo hjemme. Det er jo... vi ved jo alle sammen, at CV sidder og spiller Football Manager, og så søger han jo bare... 22 til 22, og så alt det spændt der, det er jo noget, der skal hentes, eller i hvert fald forsøges at hentes. Nogen driller os med en masse tyskere tidligere, nu kan de snart drille os med en masse nordmænd, men lad os se, hvad der sker. Eller en masse midtstopper, altså det er jo lige blevet
blevet vores SK har kantspillerne og højre bakker. Og vi har midtstopperne, ikke? Jo, jo. Dem havde de også mange af på et tidspunkt, men så fandt de en ny. Så fandt de en ny fetish. En ny fetish. Skal vi se her. Nu kan jeg ikke lade være med også at sidde. Nu bliver du... Hvor lang tid er der til, han lander? Jeg elsker, at vi har en mand i lufthavnen, der hedder Thomas Jensen. Det kunne være... Skal vi prøve at ringe til Thomas? Ja. Men han... han skriver, at han lige har set en fyr med en taske over skulderen, der spurtede ud af lufthavnen. Korthåret. Lidt rødligt. Jeg kunne simpelthen ikke følge med ham. Sanjo, professionel fodboldspiller. Altså hvis vores altså de der transferudsendt, de har de bare begyndt at sådan at løbe efter folk. Men vi er jo lige nødt til løbe efter random folk. Hvor langt er flyet, Morten? Det har du styr på. Så hvis så kan vi jo godt regne ud, så er han fandme løbet hurtigt. Altså måske er det bare en så må vi også få nogen sådan til at tjekke det. Rødhåret dude der så forsinket fly. Fandme vækket. Men så må vi også tjekke den der app, sådan, altså, hvor man kan se, om bagagen er kommet ud og sådan noget, eller man bare kørt med håndtasken ud. Thomas. Jeg er fuld på her nu. Nu føler jeg, der er lidt ild i det nu. Kom så. Nu skal der ske noget. Hvem? Nå. Men de kan jo også skrive under med Jens Martin, hvis vi... Ja, hvis vi river den over, så kan de stadig nå det og få en dispensation og hvad der ellers skulle til. Han er den næste store salg i Silkeborg, det ved vi jo alle sammen. Jeg ringer til Thomas lige om lidt. Ja. Thomas er ude i lufthavnen og står og spotter... Og jagter rødhårede mennesker. Det er perfekt. Jagter alle mulige stakkelsvej. Nej, det er simpelthen ikke rigtigt. Men han er vel for Gent lige nu, eller hvad? Nej. Han har jo fået reddet sin aftale over, så han skulle lige hjem og tømme. Og så skulle lige hjem og hente de sidste støvler og stå derhen og stå der i Frankfurt. Jo, altså, man kan ikke tage afsted på tom, altså bare med en tom taske. For fanden. Kan du ikke, nu skal jeg lige høre, i stedet for at ringe til Thomas, kan du ikke ringe til Jobbe? Så er den der stadig. Den er der stadig. Ja. Det kan lade sig gøre. Jobbe, du sidder og ser det her. Kan du ikke lige ringe til Nana? Vi ringer lige til Thomas. Vi ringer lige til Thomas. Du er live. Hov, du skal lige på højttaler. Ja. Hej Thomas. Hallo. Hej Thomas. Hej Nana. Du er live i vores deadline show. Fedt, hygger jeg. Ja, mega. Så fandt vi ud af, at du står i lufthavnen. Jamen, jeg har kommunikeret hele vejen hjem fra, jeg ved, München, og så Frankfurt, og nu står ude i lufthavnen. Okay, og så står du bare og holder øje med, om der kommer potentielle fodboldspillere, eller hvad? Det kan jeg love dig for, jeg gør. Jeg har ikke... Altså, der kom sådan flyvende forbi mig, da jeg kom ned. I kender, når man kommer ned op fra B, og så kommer man ned af den der rulletrap der. Og da jeg kommer ned, der er der en eller anden fyr. Jeg havde fået flere billeder af ham med Hauke der, men han har jo sådan forholdsvis langt rødt hår, det havde han i hvert fald. Men ham her, der løb forbi mig, han var sådan forholdsvis... jeg vil ikke sige kraftig, altså ikke kraftig på den måde, men sådan... Ej, det håber jeg da ikke, hvis det er en Brøndby-spiller. Men sådan en ordentlig gut, og han har sådan en sort lædertaske over skulderen, og han løber altså stærkt. Og jeg kommer med sådan en rullekubber, og jeg prøver at følge ham, ikke? Og jeg er en rimelig god form, men det kunne jeg sgu ikke. Og han blev ved med at løbe, og jeg kunne bare se, at han skulle ud, ikke? Ja. Og så tænkte jeg, håber fandme, at der var nogen, der havde fanget et eller andet herude. Ja. Men nu ved jeg ikke, hvor han er. Altså, ja. Han er i hvert fald væk. Okay. Så bliver du hængende ude i lufthavnen indtil midnat, eller hvad? Ja, jeg tænker, jeg tager lige i hvert fald en halv time mere, ikke? Okay. Okay. Jamen, hold os lige opdateret. Der er et rutefly i Lufthansa på vej fra Frankfurt til Københavns Lufthavn. Så. Jamen, var det ikke det, jeg var med, eller hvad? Var det det? Nej, det er nyt. Var det nyt? Mere, der kommer et til. Hold øje. Hej, Karsten. Hej, CV. Nej, du fuck af. Fuck you. Okay. Køb dig selv en fransk hotdog i den der lille Steff Holberg der, og så kan vi lige ringes ved, hvis der sker noget, ikke? Jo, modtaget. Godt. Tak for det, Thomas. Hej. Så tak. Hej. Okay. Det havde ellers været et skarpt interview, vi kunne få på anden hånd lige med scenen. Okay, min joke at køre, mand. Nå.
Ja, ja, okay. Vi holder ud. Spørgsmålet er, om vi lige skal tage en kort pause mest, fordi jeg skal tisse af helvede til. og så tilbage lige om lidt til den sidste time af transfervinduet, og så må vi se, om Thomas han spotter noget ude i lufthavnen. Eller hvad der skal ske. Det vil være voldsomt. Altså, det mener jeg helt seriøst, hvis han... Altså, det vil altså være peak. Ja, altså, ja. Transfer deadline day. Ja. Og lige Thomas han lige spotter... Hvis der kommer sådan en herte, bred, rødhåret fyr ud i Brøndby lige om lidt, så står det sgu ham, Thomas, så. Kan være, vi henter en ny ind til pølsboden eller sådan noget der. Ja. Der er sgu en professionel ind udefra. Der skal opgraderes på alle områder, har GFO sagt, ikke? Ja, gearskift jo, noget. Altså. Nu skal der ske noget. Nå, vi i hvert fald, vi kører lige lidt videoer for jer igen, og så er vi tilbage lige om et par minutter med den sidste time af Deadline Day. Can you put some words on, in your opinion, what is unique for Brøndby, maybe compared to also the other clubs in the... Oh, that's easy to answer. I haven't worked in a club in my 30-year journey where the fans are such a central part of the organisation, in any shape or form. Men du har jo, altså, spillet med det her Brøndby-hold af... Ja, hvad skal jeg spørge ham om? Det er så et af vores... Hvor var det, jeg kan rende dit? Det er et af vores 5 vuggestuebørn, der er derovre. Hvorfor bliver du hjem, Mads? Det ved jeg ikke. Det er Max, der kalder mig Diff. Okay. Okay. Han er kun af sølvkåren i FIFA. Godt, som jo kommer til at være et ansigt udad til fra de nye ejere. Hvordan kommer dit samarbejde til at være med ham? Han har jo nogle ekspertiser. Det kommer til at være Scott. Der laver alt. Og det kommer til at være rigtig Scott. Nej, eller godt. Nej, det var en lille joke. Men jeg kan huske, at jeg vågnede op en dag, efter det har stået på i rigtig lang tid, og hver dag var sådan, kan vide, om jeg kan træne i dag. Jeg var slet ikke, jeg havde ikke nogen, en hel uge, hvor jeg trænede. Jeg var hele tiden lidt indenfor og lidt ude, så jeg kunne ikke rigtig komme på holdkortet, fordi at mit knæ, det var som det var, og Randers var rigtig søde til at lave et program for mig, så jeg ikke behøvede at træne med hver dag. Men lige pludselig slog det mig også bare, at jeg kunne mærke, at jeg ikke rykkede mig, efter de så lavede. De selvfølgelig opererede min menisk, men så lavede de et lille indgreb igen og gik ind og kiggede. Og så lige pludselig vågnede jeg bare op og tænkte, at der er simpelthen for langt til, at jeg kan nå at spille en hel sæson. Altså jeg kæmper for at spille reservekampe, og det gjorde jeg så. Jeg spillede 2-3 reservekampe, hvor jeg fik 45 minutter, men at kunne spille 90 minutter 1-2 gange om ugen, der lige pludselig så jeg, at der var simpelthen for langt.
Jeg har været på i 100 år, mand. Styr dig, mand. Sidder de og driller mig. Nu er vi tilbage, og så er det bare med mobning for åben skærm, mand. Hvad jeg skal... Jeg griner bare. I mobbede mig også i mandags i Brøndbylød, I to. Det var i går. Var det i går? Ja. Ja, men det var jo klart, du fumlede jo med tasterne. Og du fik jo lige insinueret, at en af deltagerne sniffede. Det gjorde han også. Han snøftede. Han er for juling, så det går nok. Han sniffede. Ja. Vi er 5 minutter fra at bevæge os ind i den sidste time af det her transfervindue. Og den her time er sådan set dedikeret til, at vi tre skal tale lidt om... altså, fordi nu begynder vi snart at sige, okay, så er det sådan her, vores trup ser ud. Så er det sådan her, de andres trupper ser ud. Så kan vi måske begynde at se lidt på, okay, hvem er vinderne og hvem er taberne af det her transfervindue, som altid er en utaknemmelig opgave, fordi det kan ændre sig med et halvt år, kan billedet være noget helt andet. Men det er altid en meget sjov øvelse at gøre sig, især for os i forhold til kampen om at komme med i den her top 6, så der er jo en del hold, der ligger og kæmper. Jeg ved ikke, om vi skal starte med sådan at kigge lidt på vores konkurrenter. Altså, hvem er det, I ser egentlig som de største konkurrenter for Brøndby i forhold til at komme i top 6? Jamen altså, som sæsonen har udviklet sig, så er det jo nærmest helt beduljen. vi er, uden det, fordi det er det, vi skal kigge efter, i hvert fald ikke lige nu, så er vi jo stadig tættere på en tredjeplads, end vi er på en elfteplads. Absurd nok. Men det er klart, at vores første kamp i foråret er mod Horsens, som er en af dem, vi... Og det er egentlig engang dem, jeg regner med, at vi skal kæmpe om top 6. Men ikke desto mindre, så er det en kamp, der bare skal vindes. Og så runden efter, så spiller vi mod Midtjylland i Herning. Og de er jo så åbenbart en af dem, vi skal kæmpe med om top 6, så det er en virkelig, det er en mærkelig sæson, men jeg håber, at Jesper Sørensen virkelig får banket ind i hovedet på dem, at det er én kamp ad gangen, fordi det er de perioder, hvor både i mesterskabssæsonen og mange andre tidspunkter, så har det været der, hvor vi har gjort bedst, når man har kunnet fornemme spillerne fokuseret på én kamp ad gangen, at de virker nærmest overrasker og snakker om andre ting. Så. Men hvis du så ser på FC Midtjylland kontra Brøndby og det her transfervindue, synes du så, vi er kommet tættere på dem, eller er det sådan nogenlunde status quo? Den vil jeg gerne gribe. Ej, jeg får lige ned. Nå. jeg får en breaking news fra Andrew Julesager. Han sidder sammen med Jens Peter Hauge. Han skriver i hvert fald, han er ikke på vej til BIF. Anonym insider. Så tak til Andrew. Nå. Kan vi så finde ud af, hvem det er, han har løbet rundt efter i lufthavnen? Det... Men skal vi så til at lægge alt muligt i den der, når han siger, at han er ikke på vej til BIF? Så han er landet i København. Andrew, ser du med? Ser du det her program? Eller hvad? Julesask var i hvert fald, at han er ikke på vej til BIF. Det må jeg kunne sige. Og nu flækker han af grin overalt. Ja. Vi har kørt det helt op. Men ja. Tal videre om det der. Jeg synes jo, vi er kommet tættere på Midtjylland. Jeg kender jo ikke de spillere, de har hentet ind, men jeg synes også, at de har solgt profiler og bærende kræfter på holdet. Og Gikovic var da spændende i OB, men nu skal han også ind på et Midtjylland-hold helt ny og så vise det samme niveau. Så jeg synes egentlig, vi står på nogle punkter stærkere end dem. Ikke sagt, at de er et svagt hold overhovedet, og vi kender dem jo. Det bliver altid en tæt kamp.
Men jeg synes, at vi er kommet tættere på Midtjylland. Jeg synes, de har haft et underligt transfervindue. Det er sådan en meget atypisk Midtjylland transfervindue. Og de har jo ikke fået de spillere, som de hele tiden har været rygtet i forbindelse med tidligere. Altså ham fra Celtic, som jeg ikke skal udtale navnet på, for det, så tror jeg, jeg skal hente mig en borg eller et eller andet. Men de har nogle... jeg synes, det virker ikke, som om det ikke er kommet i hus med det, de rigtig gerne ville. Og det... Og så har de taget det næste bedste, og jeg tror ikke, at Gigovic var første valg at hente en spiller, der er præsteret i OB. Jeg ved godt, han har præsteret på et højt plan tidligere, men jeg tror ikke, var første valg for dem, hvis jeg skal være det. De vil gerne ud og spendere nogle flere penge og hente noget mere. Husker jeg forkert, har de ikke også lejet ham? Jo, men han har jo udløbet til sommer, så vidt jeg husker. Jeg synes, jeg hørte i en eller anden podcast. Ja, netop det understreger jo bare, at det kan jo ikke have været et første valg, hvis du leger en spiller. Nej, men det er jo fordi, at det er de der russerklubber, og så hvorfor give penge for en spiller, som har udløbet til sommer, når du alligevel kan lege, og så skrive under med ham til sommer, ikke? Altså, det er jo det er også lidt... Ja. Men nej, jeg synes, vi er kommet tættere på dem, uden at kende en ægypter og en Kosovo-angriber. En kosoviansk. Ja, Andrew han skriver, altså Andrew Jultager skriver, at han har selv lige spurgt Jens Peter Hauge for 5 minutter siden. Og det er ikke ham, der er løbet igennem en lufthavn i Danmark. Han er ikke på vej til Brøndby, desværre. Okay. Men altså, det er da en meget god kilde at have, lige sådan. Så kan vi break. Så er det også der breaket noget. Jeg havde ikke skrevet til Andrew. Andrew skriver selv til mig, uopfordret. Han er ikke på vej. Det synes jeg lidt. Altså, det er sgu da sødt af ham. Det kan der noget. Fik han lige skudt også fuldstændig ned. God kilde at have, men ja. Hvad fanden skal vi snakke? Hvad skal vi så snakke om? Rigtigt at spørge, om man kan sende en anden spiller herop, så. Det, kan han ikke selv komme hjem? Ja, det vil også være fint. Ja. Er det ikke snart været på tide, at... Men hvis vi skal lægge nogle bekymringer bag os, så vil jeg sige, så kan man da i hvert fald ikke sige, Lyngby, som måske på mange måder nærmest er afskrevet, har i hvert fald ikke lykkes med... Andrew ser med! Ej, Andrew! Fuck, hvor klasse! Så prøv lige at fatte, at du også snart skal hjem til Vestegn og spille sammen med Vas. Jeg vil smadre. Ikke? Og Nør kommer også hjem, og så skal I kraftedeme blive mestre. Ikke også? Andrew, ser på dig. Ja. Men jeg kom fra Lyngby, ja, som virker tabt, og OB har måske heller ikke... Ja, de fik jo til slut. Hvordan har du fået den idé af Lyngby? Det står slet ikke. Ja, matematik. Ja, altså, når man kigger på programmet, ikke? Vi har jo venskabsklubben til sidst på udebane godt nok. Men det, jamen, den er jo blevet vendt nu, ikke? Ja, de skal jo give lidt hister her. Det, bare fordi de har vundet en enkelt gang, så man kan jo være heldig nogle gange. Og de spiller med held i år, og det er også fint nok. Ej, jeg synes, nogle af de andre klubber, den klub, jeg egentlig synes er kan overraske helt vildt, det er jo FC Nordsjælland. På den måde, at de har jo sendt deres største stjerne væk, og træneren er skiftet, men vi har jo bare set det så mange gange før. Altså, de tror så meget på dem selv og deres koncept, at jeg tror ikke, at trænerrokaden overhovedet kommer til at have en indvirkning, men spillerne har selvfølgelig en indvirkning, men altså, vi har set det før, og nu er der en eller anden... Ja... Nu er der en eller anden ny kanin, der kommer op af hatten, og Macondes rammer sjovt nok lige et halvt år sit niveau, som han tidligere har haft. Ikke? Altså, dem tror jeg ikke, man skal afskrive overhovedet for noget som helst. Må jeg ikke lige spille bolden over til Patrick over på flanken? Fordi jeg kan i hvert fald se, at der er en ung dansk angriber, som har fundet en ny klub, og jeg ved også, det er en angriber, som nogle Brøndby-fans havde i hvert fald nævnt, det er ikke en, der har været nævnt sådan, som et officielt rygte, men der er nogle Brøndby-fans, som har nævnt, at det måske kunne være en mulighed for os, men det er det så ikke i hvert fald nu. Jeg tænker, tænker på Nikolaj Baden. Baden? Barden. Barden. Baden. Baden. Ja, Frederiksen. Han er skiftet til Fardense Vakers, og det bliver så ikke hjem til Superligaen. Men i forhold til, nu vi er i Superligaen, og vi snakker konkurrenter, så har Viborg præsenterede en angriber ved navn Paulinho, som i denne sæson har lavet 9 mål i 12 kampe for Estrela i den anden portugisiske række. Ja. Ja. Og B93 har hentet Antonio Bustamante. Sådan. Aske, det er din klub.
Ja, ja, nummer 2 klub, ja. Det er min barndomsklub. Og så vil jeg gerne sige, hvor er Kasper Valentin henne? Han sidder der. Du skal stoppe med det lort, du laver. Kasper Valentin, som engang var en del af Brøndby-lyd, og ikke er det mere. Han sidder og deler sådan nogle gamle links om Brøndby henter Michael Ure. Det vil jeg gerne bede om stopper lige nu. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Og hvis nogen skulle være tvivl, så er det ham, der sidder oppe i den sorte trøje på sæde nummer 18. Hvis man lige spiller 18. en cola eller 16, eller undskyld, sæde 16. Ja. Det er ikke sjovt mere. Nej, men det er lidt et idiot-move. Det kan vi godt blive enige om. Ja. Undskyld, hvor kom vi fra, inden jeg skulle rante over det? De klubber, vi forhåbentlig ikke skal bekymre os om, der ligger under. Ja, ja. Det er ikke så mange, der ligger under os. Og det, ja. De har jo så trods alt hentet til land derhjemme, men som for øvrigt også var en, blev en mærkelig historie, der ikke kom til FCK, og så kom en tur til der, hvor Barton nu er røget hen, ikke? Jo. Og så hjemme igen, så det virker også som en lidt mærkelig affære, men, jeg tænkte, at det var gode nyheder, at hvis de havde bejlet til Abildgaard og ikke fik ham, så kan det godt være, at de når at hente noget, men det ved vi jo så ikke, at det ikke var det, de gik efter. Hvad med AGF? Nu har vi talt lidt om dem, at de har hentet Peter Bjur. Det er jo selvfølgelig en kæmpe opgradering af dem. Altså bare det at have en Bjur i truppen er jo stort. Men hvordan er de kommet igennem transfervinduet? Er det nogen især, vi kan sådan ende over i tabellen? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det virker også som om, der har været en masse rod med... Hvad hedder han? Ham med svenskerne og nordmanden, der har hygget sig i nattelivet og ikke trænet så godt, uden at hans navn er blevet nævnt. Så har der i hvert fald været en lidt omkring ham, som jeg ikke kan huske. Jeg giver det 30 sekunder, så har jeg fundet ud af det. Men det er også lige meget. Ja, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Er nogen, der kan hjælpe mig her? Haugen, der var den. Der har været lidt polemik omkring ham, og han blev købt ind, var det i sommer, og skulle være det helt nye store. Det kan være, det er ham, Bjur. Sagde du Jens Peter Haugen? Nej, desværre ikke. Er han på vej et fly? Jeg vil sige, en af de hold, som jeg tror, vi har været ikke vant til at se i top 6 de sidste par år, men jeg tror, at Silkeborg lige pludselig måske godt kan, altså Valle så væk, Helene så væk, kan man lægge det hele over på Sebastian Jørgensen og en... Er han fra New Zealand og Australien, ham de hentede i Helsingør, som lige pludselig bumpede lidt i efteråret. Men kan man lægge det hele over på dem, det ved jeg ikke. Konceptet er der jo, men igen, det skal de også bevise nu, når de faste mennesker er væk. Så ja, jeg vil sige, det er ikke helt udelukket, at vi kender i top 6, det ville være rart. Hvad så? Så det sådan noget lort? Alle folk skriver lort til mig lige nu. Det er simpelthen så nederen. Altså skriver Thijs, fotografen, ja, Vildtjek til AGF. Altså, det er ikke engang tæt på at være sjovt. Vi prøver at sidde og have en seriøs samtale her om, hvem der kommer i top 6. Kan I ikke bare sende mig nogle rigtige rygter, når der sker noget? Hold kæft, hvor ville det være nemmere at have. det gør det bare endnu nemmere. Altså det, nå, ja. Okay, ja. Hvem skal vi ellers? Randers? Kunne vi tale lidt om? Det er et underligt transfervindue. Ja. Meget stille. Og, men er det egentlig ikke også overskriften på hele Superligaen? Har det ikke været et virkelig, virkelig stille transfervindue? Synes du det? Jeg synes, at det har været på en eller anden måde ret vildt transfervindue, på den måde, at nogle af de der spillere, der har rådet til nogle priser, som... Altså, hvad fanden køber en bak til 150 millioner? Der er 20 jeg vil år, sige, at altså, jeg er enig med Anski, når man taler på indgangssiden. Ja, ja. Så ikke der har været de der sådan helt vilde handler. Det er rigtigt, der har været nogle vilde salg. Ja, ja det er godt nok under lidt. Men det er meget flot. Det må man sige. Det, jeg havde ikke lige set, at de skulle have 120 millioner i hånden nu for en langhåret, lyshåret lille dreng ude på venstre bak. Men... Det er jo meget imponerende. Ja. Og så spørgsmålet om der, Christian. Kan jeg løfte arven efter det?
Jeg vil gerne lige, fordi vi har, vi har en masse gode mennesker med os i salen her i aften, som har valgt at, at dyrke det her Deadline Day sammen med os her live i, i Formatbiograf i Ballerup. Og vi har en god mand liggende hernede. Jeg ved ikke, om han er faldet i søvn, men han er der i hvert fald. Hans, Tattoo Hans, som I måske kender. Det er ham, der har designet den her flotte udbanetrøje, som både Aske og Jonathan er på. Og Bucket Juniors. Og Bucket Juniors har skamløst kopieret. men Hans, han er her, og han, han har lige hivet fat i mig og sagt, prøv at høre, jeg sætter på højkant 3 timer under nålen. Ja. Det bliver til jer her i salen. Okay? Du kan ikke være med, André. Aske statter. men jeg vil gerne, jeg vil gerne spille det ud med, at vi laver lidt Q&A, hvor I kan stille spørgsmål til os. Hvis I har nogle spørgsmål, eller et eller andet, I synes, vi skal debattere her op ved, ved bordet, så gør vi det. Når vi så har fået nogle spørgsmål, så vælger vi, hvad vi synes var det bedste spørgsmål. Og vedkommende, der har stillet det bedste spørgsmål, eller det bedste debatemne, skal tusses af Hans. Skal. Ikke nu. Ikke her. En anden dag. I aftaler det selv med Hans. Et billede af Nana. Så bare lige marker, hvis I har noget, vi skal diskutere eller snakke om. Ellers så fortsætter vi lige lidt med snakken endnu. Kan I ikke prøve at sætte et ord på, hvor vigtigt... det er sådan et dårligt sportsjournalist spørgsmål. Altså, hvor vigtigt er det her? Men altså sådan betydningen af at komme i top 6 for Brøndby, kontra at komme i kvalifikationsspillet eller nedrykningsspillet, sådan der så. Vil du lægge ud? Jamen, det kan jeg godt. Både i forhold til den korte bane og den lange bane? Der er jo mange ting, der gør, at det er vigtigt, at vi kommer i top 6. For det første, så er det vores selvforståelse. Vi er en af de 3 klubber, der har været i top 6 hver eneste gang i det her nye spilformat. Og vi betragter os selv som en af de største klubber i Danmark. Så det vil være en kæmpe bet, ikke at nå det. Jeg tror ikke, at det får så meget betydning i forhold til Jesper Sørensen, fordi at han har jo ikke selv været medspiller i, at vi er i den situation, at der er en risiko for, at vi ender uden for top 6. Der tror jeg i højere grad, at han vil blive vurderet på, om han ligesom får sat gang i det. Altså for vist en udvikling med holdet. Fordi det er næsten allerede nu, at man begynder at tænke på næste sæson. Den skal stadig spilles færdigt, og det skal gøres ordentligt. Men kommer vi ikke i top 6, så er der nærmest større chance for, at vi kommer i Europa, ved at vi så kan få en 7. plads. Men som jeg sagde tidligere, er der kun 6 point op til en 3. plads, men der er jo en grund til, at vi ligger nummer 10, og det er ikke bare uheld, at vi ligger nummer 10. Så vil det selvfølgelig få betydning for vores indtægter i forhold til tv-penge, fordi at, det er selvfølgelig stadig tv-stationerne, der vælger, hvad for nogle kampe de helst vil sende, og det bliver man aflønnet af, men det er klart, at... Med de modstandere, vi kan få ved at blive i bund 6, det er nok ikke nogen, der er lige så attraktiv for tv, og det vil så også betyde mandagskampe og fredagskampe osv., fordi det er jo det, der følger med, når man ikke er top pick. Hvad hedder det, Hans? Jeg har lige fået et godt forslag fra vores svenske ven, Roger, som skrev på Twitter, om ikke du kan give Julesær 3 timer under nålen, når han kommer hjem til Brøndby. Okay, Andrew, nu er der mere pression på bordet. Du kan også få mere end 3 timer, siger Hans. Du får lige så mange timer under nålen hos Hans, som du vil, når du kommer hjem til Brøndby. Han kommer til at lige nakke. Ja. Ej, Julesand, når du er klar til at komme hjem, så har vi legnet noget op til dig inde hos Hans. Det fikser vi. Vi havde en... du vil gerne have en Amager-plade, og du har et godt spørgsmål. Ja, lad os se, om jeg har et godt spørgsmål nok til at nå derhen. Når nu Marksø og Rosted er væk, vi snakker alle så meget om, at Rasmusovic nok ikke er den faste starter, så har vi Vask som den åbenlyse leder og formodentlig anfører, jeg tror ikke, det er blevet officielt endnu, men helt antageligvis. Men hvem er det så, der bør steppe op, og hvem kommer til at steppe op? Man kunne sige, at Hedlund burde steppe op,
men er han starter nok til at være det? Kevin Mensah burde også, men er han frisk nok til at være det? Så hvem er det, der burde være, og hvem bliver de nye ledere på holdet? Jeg gentager det bare lige, for jeg ved ikke, om man kunne høre det på livestreamen. Vi fik et super godt spørgsmål her i forhold til særligt afgang af Maxø og Rosted. Altså det her med, hvem er det nu, der skal steppe op og være lederne på holdet? Altså Simon Hedlund burde måske, men kan han regne med at starte fast inden? Hvad med Kevin Mensah? Kan han regne med at starte fast inden? Når vi kigger sådan på holdet og stærkeste 11, som den tegner sig, hvem er det så, der skal være lederne? Hvem er det, der skal være ryggraden på det her nye Brøndby-hold? Jamen det synes jeg jo, altså Mads har jo allerede vist, at han er en leder på sin måde, nede i kassen. Så har man en spiller, der er hentet ind nu, som skal være lederen, og det er Rasmus Lauritsen. Jeg er ikke i tvivl om, at den måde, man ser ham spille på, der er han sådan en, der går forrest på banen. Mads har du nævnt. Nu nævnte Nana i går sådan på og uden for banen, hvor vigtig Ohi egentlig er for truppen. Og det ikke er for sjov, at han faktisk havde et anførbind i den ene kamp og overtog det. Fordi at han har måske nogle menneskelige egenskaber, man ikke selv lægger mærke til. Så det tror jeg er vigtigt. Og så det, tror jeg ikke, det er vigtigt, at det får startelveren, når man kommer ud og kigger på 4-5. manden. Så tror jeg egentlig stadig, at man holder fast måske en Mensah, hvis han stadig er efter sommerferien. Fordi at han har også, lidt ligesom Ohi, jeg tror han har, han, altså i og med at han også er bødekastformand, han har sådan lidt en indgangsvinkel til dem alle sammen, og måske også trænerens øre, fordi at han har en masse rutine, så jeg tror, at det, hvis jeg lige skulle pege på nogen lige nu og her, jeg synes ikke Greve og Hedlund virker som spillere, som ikke at de ikke kan være det, nu ser jeg det udefra, men jeg synes ikke, de måske er der, hvor de... at det er den rolle, de påtager sig. Altså, Rado har også været et inden over det tidligere, så hvorfor skulle han, hvis han stadig er i klubben, hvorfor skulle han så miste sin rolle? Det må Jesper Sørensen jo finde ud af. Men de fire for mig, i hvert fald de første fire, jeg nævnte, de er ret sikre for mig. Ja. Ja, det er også i forhold til især, at det er både Maxø og Rosted, der er forsvundet på én gang. Og når vi krydder det med, at Lauritsen så til sydlandet ikke ser ud til at være klar til at gå ind fra starten, så er det klart, så mangler der et eller andet i forsvaret. Men det kan være, at Mads Hermansen kan kompensere for det. Fordi at der er jo også et naturligt loft for, hvor mange ledere der kan være på en gang. Så derfor er der nok nogen, der er ligesom måske også altså selv har holdt sig lidt nede, fordi at der er nogen, der tager det. Jeg kan da i hvert fald huske, der er blevet diskuteret flittigt, da Maxø blev skadet. Hvem var det, der så ville være den, der ville få anført bindet? Fordi på det tidspunkt var meget bekendt, så var Mensah stadig viseanfører. Og hvem var det så, der fik det armbind? Og der blev der i hvert fald snakket om både... altså, der, udover det så endte med Birato, blev der jo også snakket om Hermansen. Så det er klart, at hans rolle vil være... af særlig betydning de første kampe, hvis og i så fald, at Lauritsen ikke er klar til at gå ind fra starten. Men ellers, som du peger på, Ohi, som selvfølgelig også er det, men der skal jo gerne være en i hver kæde, der man tænker, der ligesom har en eller anden form for lederevner. Og selvom Hedlund har været lang tid i klubben, og har den alder, han har, så er han er ikke for mig en sådan anførerleder. Jeg tror, han er god for de unge også. Et interview, Nana havde med ham i Randers i forhold til Svartav, der viser han i hvert fald, at han har den helt rigtige vinkel på, hvordan sådan en ung spiller skal håndteres. Og der lagde han fuldstændig det ego til side. Og det er også en fin måde at agere leder på. Men sådan anførerleder, det tror jeg ikke, han bliver. Flere spørgsmål? Nej, der. Ja, jeg gentager bare lige spørgsmålet for livestreamen. Endnu et super godt spørgsmål. Altså, hvilke konsekvenser tror I, det ville kunne få for klubben, hvis det ikke lykkes at lande en tilfredsstillende værdiaftale mellem fans og ejer? Ja, det var et stort arbejde. Imens man kigger op til venstre, så tror jeg, at du ser et genopbygningsarbejde. Der er nogen, der
Jeg tror ikke, der er mange af dem, der står lige i midten, der hvis værdiaftalen er der, eller ikke er der, hedder det, der du ser, der går igen. Og det betyder, at der er nogle forholdsvis unge mennesker, der skal til at finde ud af, om de vil løfte det her, og de skal ud og skabe sig en masse erfaringer og så videre. Så, og jeg tror, det er mange år. Jeg tror ikke bare, det er 3, 4, 5 år. Jeg tror virkelig, at der skal lægges rigtig meget arbejde i det, og det tager lang tid. Og det kan godt få konsekvenser for nogle ting. Det ved man jo ikke, men det tror jeg godt, det kan. Også i nye fans og sæsonkortsalg og hvad der ellers er. Og det er jo derfor, at GFO også forstår, at det her det kommer ikke til at fungere uden at få os fans med på. Altså, de er jo ikke dumme. De har også marketingsfolk og så videre. De ved det jo godt. Så det er en vigtig del. Og igen, jeg tror ikke, at Brøndby er noget, hvis ikke vi har sydsiden med os. Men ja, det er et stort spørgsmål, men det er mit bud på det. Hvad tænker du, Ask? Jamen, jeg tror med Jonathan, at hvis vi ikke får en værdiaftale, altså der vil, som jeg ser det, så vil det være en proces. Ja. jeg er ikke i tvivl om, at der nok skal komme et udspil fra klubben. Det er på ingen måde i tvivl om, fordi ellers så var vi ikke det sted, vi var i den proces, der kører nu. Men der kan jo godt være nogle steder, og det er det, vi skal finde ud af i de forhandlinger, der skal være, at der godt være nogle steder, hvor der vil de synes, at prisen er for høj, og så er der nogen på den anden side, der skal vurdere, om det er godt nok til, at de vil stemme det igennem. Så der vil være en periode, hvor en første aftale, hvis den ikke bliver stemt igennem, at så vil man jo ikke lægge den død med det samme. Men Alfa har jo lagt meldt klart ud, at de kommer ikke til at bidrage med stemning på stadion i foråret, medmindre der landes en tilfredsstillende aftale. Og sammen med vores klub har været de her, der prøvede at lave et mellemstadie, de har, som jeg vælger at tolke deres udlægning, sympatistrækket, hvad man skal sige. Og så er det klart, så er der selvfølgelig nogen tilbage, men de gamle, der er stoppet, har også meldt klart ud, jamen, altså vi kommer ikke tilbage og laver en, var det Ventspils, hvor at vi var lige ved at få en masse old boys spillere på banen. Det kommer ikke til at ske. Og så er det i mine øjne en alvorlig situation i forhold til, hvis vi skal snakke om stemning på tribunen, fordi at så er der ikke noget generationsskifte. Så er der nogen, der skal starte altså fra scratch, og det tror jeg er nogle store sko, så der tror jeg også, vi snakker rigtig, rigtig mange år. Og nu har vi jo kun hørt, at Lauritsen snakker om stemning og så videre, og selvfølgelig er der noget i at tale ind til fans, når man siger det her, men jeg tror ikke, at man skal underkende betydningen af, at Brøndby Stadion er et særligt sted. Det mener vi jo selvfølgelig, fordi vi holder med Brøndby. Men vi kan i hvert fald også se, at spillere, der har været her i længere, og måske også endda en gang særlig lang tid, knytter nogle særlige bånd til Brøndby, og det er der overbevist om, at fansene har en stor andel i. Også i perioder, hvor vi ikke har været de bedste, og ikke har leveret noget i Europa osv., så har vi alligevel kunnet samle en god stemning og kunne tiltrække nogle spillere. Så på lang sigt, hvis det ender, at man endelig bliver enige om, man ikke kan blive enige, så tror jeg, at konsekvenserne bliver ret store. Så derfor håber jeg og tror også på, at vi godt kan lande en aftale. Det er i hvert fald det, jeg arbejder for i fanafdelingen. Der er flere, som vil være med i kampen om at komme under kærlig behandling hos Hans. Sådan, det er. Jeg vælter lige popcornet. hernede, borgerste række.
Ja, og jeg gentager det lige fra livestreamen igen. Endnu et rigtig fint spørgsmål, vi får ind her i forhold til, hvad hedder det, hvis vi nu tager det lange lys på, og lige forestiller os, at vi spiller et fint forår, det går fremad, vi kommer måske i top 6 og spiller lidt med der. Hvad er det så, vi kigger ind i næste sæson? I forhold til den trup, vi ser nu, og det potentiale, der er i truppen, også det uforløste potentiale, der er i truppen. Så hvad er det, vi kigger ind i, når alt bliver nulstillet til sommer, og vi skal starte op på en ny sæson? Er vi så der, hvor vi skal være i forhold til at udfordre de andre? Jeg vil komme med et simpelt svar, så ligger vi til top 3. I gennemsnit? Ja, i gennemsnit top 3. Hvilket jeg faktisk også synes, kommer vi med i top 6, så kan jeg sagtens se, jeg ved godt, det er langt væk, men jeg kan faktisk sagtens se, at Brøndby med et godt forår kan ende i top 3. Men det er på baggrund af, ender vi i top 6, og det hele kører, så er der bare hele tiden 6 point mod. Altså det er jo to kampe mod de samme hold, så hvis man vinder to kampe mod nummer 6, 5 og 4 og 3, så er det jo rigtig mange point, og det rykker bare i den her Superliga i år. Så ender vi i top 6, så vil jeg sige, at vi vil ikke mestre, men vi kan have 3-4 pladsen inden for en nem rækkevidde, hvis de også smider point, ligesom alle os andre har gjort i den her sæson. Næste sæson, som jeg sagde, top 3. Vi aner jo ikke, hvad FCK og Midtjylland gør, og Nordsjælland. Der må vi se, hvordan det her det ender. Ender de på et peak, eller ender de med at smide det? Det ved vi ikke. Jeg tror ikke, de er i mesterskabsfavoritter næste år, bare fordi de vinder mesterskabet. Så er de nok solgt for 400 millioner, og alle er glade og spillet noget Champions League. Men det er nok ikke mesterskabsfavoritter, det er næste sæson. Hvilket jeg synes, de er lige nu. Ja, Aske, hvordan ser du fremtidsperspektiverne for den her Brøndby-trup? Hvor meget skal der? Altså, vi er jo ved at have en del pæne navne på papiret i hvert fald. Altså, jeg vil sige, hvis vi lægger den her sæson til side, og den har vi jo begge to nævnt lidt om, men som du spørger om i forhold til næste sæson, så skal vi gerne vise, at vi er den tredje største på budgetter. Og det vil sige, at vi skal ikke ligge og vi skal være tættere på nummer 2, end vi skal være på nummer 4. Jamen, kan ikke se, at vi kan vinde mesterskabet uden at der også er de andre fejler. Og det vi må også være ærlige at sige, at vi var ikke blevet mestre i 2021, hvis det ikke var fordi, der også var nogle andre, der snublede. Men det er jo også en præstation at kunne levere, når de andre ikke kan. Fordi altså, du skal være det bedste hold over 32 kampe, og så er det sådan set ligegyldigt, hvor mange point det så ender med, hvis du bliver nummer 1. Og det ser jeg også, at det skal være vores mulighed. Men vi skal, med den her trup, så skal Jesper Sørensen få os i top 6, og vi skal i næste sæson komme godt ud af starthullerne, så vi fra starten viser, at vi er klar, hvis de andre ikke er det. Og jeg synes ikke, at over de sidste par år, at de andre FC-klubber, altså FCK og FCM, nu er der jo rigtig mange FC-klubber i toppen at snakke om, jeg synes ikke, at de har på nogen måde bevist, at den store pengepunkt betyder, at man vader ind i tingene. Deres gode præstationer, især på Østerbro, det kommer jo af deres store arbejde med deres ungdomsarbejde. Det er ikke deres muskler på indkøbsblokken. Og hvis de ikke bliver mester i år, og det ikke bliver noget god start på Europa næste år, så ved jeg ikke, om de begynder at tænke over, om PC er den rigtige mand. Og det kan jo også give noget ballade, sådan nogle ting. Jeg synes heller ikke, at de over på heden har fået helt den effekt af at skifte bo. De har mistet Drejer. Og nogle af deres store penistransfer er absolut heller ikke bevist. Den ene, en brasilianer, der blev sendt tilbage til Brasilien, og når man kigger lidt stats, kan man se, at han heller ikke får særlig meget spilletid. Så næste sæson kunne teoretisk set godt være sådan en sæson, hvor vi ville skulle kunne slå til, men det var tiden vise.
Men jeg vil sige, der er stadigvæk nogle positioner i truppen, hvis man ser på den sådan overall, hvor jeg vil sige, okay, der er stadigvæk noget at gå på, og særligt i forhold til, jamen, nu er vi begyndt at se tegningerne til, hvad det er, Jesper Sørensen gerne vil. Så kan det godt være, at Joe Bell viser sig at være en del af løsningen, potentielt. Men jeg synes stadigvæk, at sekserpositionen er, vi har set, hvad det gør ved et hold at have en sekser, som ligesom er omdrejningspunktet på holdet. Altså, vi så det med Christian Nørregård i de sæsoner, hvor han var bedst. Altså, med at finde den mand, som ligesom er ham, der kan gøre det inde i det der maskinrum. Og jeg ved ikke, om hverken Bell eller Radosevic bliver manden, der gør det. Det kan godt være, at vi skal have en type, som er lidt mere en hybrid mellem de to, eller en, der kan noget andet, eller nok at komme hjem. Eller, altså, men det er i hvert fald en position, jeg tror, man kunne overveje at kigge på, men det kommer også an på, om altså, er der nogen af dem, der slår til i foråret, griber Bell endelig chancen, eller hvad skal der ske. Og så er der noget omkring baksene, hvor jeg sådan lidt synes, det er lidt interessant, hvordan man griber det an i forhold til, at Blas nu står med halvandet år tilbage på sin aftale. Så i den ideelle verden skal man jo enten forlænge den kontrakt nu, eller man skal sælge ham nu, hvis man vil have noget profit. Samtidig har han en kone, som ser det ud til lige at flytte til Danmark, som er gravid, så det kan måske pege lidt mere mod en forlængelse. Okay, er det så ham, man satser på, skal være vores venstre bak de kommende 2-3-4 sæsoner. Og hvad med højrebakken? Griber Cebulon sin chancen, eller skal Vas ned og spille den? Fordi ellers er det jo også en position, hvor jeg vil sige, okay, godt være, at Jens Stryger ikke kom hjem i det her vindue, men der er stadigvæk nogle... Ordningen for Jens Stryger er også først åben til sommer, ikke? Jamen, så giver det jo endnu mere mening. Men der er i hvert fald stadigvæk nogle positioner på holdet, så jeg synes, der er også andre positioner, hvor vi ser virkelig stærke ud. Hvor vi ligner et hold, som er på niveau med de bedste i Superligaen. Altså, Wallis, Evian, Ohi, de tre der, det er jo... Schwarzschild. Ja, men du ved, altså, når vi taler på topniveau lige nu, og performance-spillere osv., så er de tre jo spillere, der vil kunne gå ind i startopstillingen også, i de andre topklubber i Superliga. Ingen. Ja. Var det svar nok, med? Okay. Så har vi en der. Jeg vil spørge, nu nævner du selv Christian Nørgaard, og jeg kan godt være, at det har været et spørgsmål til trænersiden af det her. Jeg synes, vi har hørt rigtig meget om analytikersiden og anlægssiden, som jeg synes ser rigtig positivt ud. Jeg undrer mig lidt i forhold til hvor vi er som trupper, hvor vi er som klub. Hvor er mental coach siden af det her? Altså, fordi Nørgaard er som om nogen en case med en, der havde, altså, har været åben omkring nogle ting, han slås med, men har fået det maksimalt ud af sit talent. Jeg ser bare en trup, der slås med rigtig meget, og jeg synes lidt, at jeg sådan, der er et eller andet stenaldermand over det her, hvor jeg tænker, okay, men de unge mennesker kommer altså op med en anden maskulinitet, en anden måde at arbejde med ting på. Er vi overhovedet der, altså så er det godt, at de har et fint omklædningsrum, men hvad der foregår i det der omklædningsrum? Altså, har vi lagt det totalt over for trænerne med tillid til, at det har de bare, fordi de træner? Eller hvor er vi henne som klub? Er vi en moderne klub på det punkt? Tak for spørgsmålet. Jeg gentager det bare lige i en kortere version for streamen. Der bliver lidt spurgt ind til det her med mentaltræner-aspektet. Altså, hvorfor har vi ikke en fast mentaltræner tilknyttet? Hvad betyder det ligesom for holdet, når det går dårligt? Og hvor sætter det Brøndby i forhold til den her? Altså, er det sådan lidt stenalder-mentalitet ikke at have en mentaltræner tilknyttet, eller hvad? Og jeg taler en lille bitte smule uden for, sådan, hvad jeg 100% ved, men du har ret i, at der vist ikke er, siden Christian Engel stoppede, har været sådan en decideret mentaltræner i Brøndby. Som jeg forstår det, så har en del af forklaringen på det været, at rigtig mange fodboldspillere i dag har alle sammen en personlig coach, mentaltræner, tilknyttet sig hver især. Og derfor har man ikke, altså, bliver det lidt overflødigt at have sådan en fælles mentaltræner, fordi spillerne de klarer rigtig mange af de der ting med deres egne coaches, med deres egne mentaltræner.
Og så har vi været så heldige at få en mand ind i staben, som hedder Anders Storskov, som han er jo ikke mentalt træner, han er fysisk træner, men han har lidt sådan en hvad kan man sige, en coachende rolle over for spillerne i forhold til alle de mentale ting. Han er virkelig sådan en, der hiver spillerne op, når de har brug for det, at blive hivet op, og holder dem nede på jorden, når de har brug for at blive holdt nede på jorden. Så som jeg forstår det, så ser man ikke lige nu det sådan helt vilde behov for at få en ind. Men jeg tror ikke, at man vil afvise, at det kan blive aktuelt igen på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om I har noget at tilføje til i forhold til det. Jeg har i hvert fald også spildt mærke det her med, at Storskov virker som om, han har taget meget den der rolle. Jeg synes stadig, det er et super interessant spørgsmål, fordi at et er, at spillere har deres egne coach, så kan der jo stadig være et behov for, at der er en, der ligesom har en... sørge for, at der er en fælles retning på det, fordi der er jo forskel på, om du arbejder med en coach, der ligesom arbejder 100% med dig personligt, og så en, der måske i højere grad arbejder med det i holdets tjeneste. Der kan det måske godt være meget godt stadigvæk, at det ikke er en fuldtidscoach, fordi at fuldtidscoachen har jo ikke indflydelse på, hvad vej holdet skal gå. Det er jo ledelsen, der sætter det, så er det klart, så skal man sørge for, at den stab, man har, at der er nogen, der besidder de kompetencer. Og det kan godt være, at man har vurderet, at, og jeg synes, jeg har hørt det før, at Anders Storskov har nogle af de der, nogle af de kompetencer. Og at når jeg, og det gør jeg jævnligt, kigger på mesterskabsvideoen, den der 50 minutters video, er især den sekvens, hvor Frandrup bliver vist ud, og i pausen og så videre, hvem der er, der sørger for, at de holder fokus, da Hermansen kommer ind og er frustreret og så videre, hvor det er Storskov, der ligesom lige får snakket mænd. Så jeg tror i hvert fald, at han er ret stærk på det område. Og så, uden at skulle lyde som en kæmpe ro, så er den skaldede, der var mange år inde på Østerbro, så har han jo arbejdet mange år med en, der, og han var i hvert fald stærk på det mentale område, så må ikke også, han har fået nogen ting med sig. Så det kan godt være, det er der, man har løst den, men det er klart, hvis han skal videre på et tidspunkt, så skal den jo også løses på en anden måde. Patrick, kan du lige, nu er der 24 minutter til transfervinduet lukker? Yes. Jamen, der er et par europæiske. Matt Doherty har ophævet sin kontrakt med Spurs, og derefter skiftet til Madrid. Så er Enzo Fernandes here we go, og der mangler bare offentliggørelsen. 120 millioner euro. Zizek er i samme ombæring lejet ud til PSG. Hector Bellerin har fyldt pladsen ud for højrebakken i Sporting Lissabon. Keylor Navas er blevet solgt til Nottingham Forest. Og så her i Danmark, så bekræfter Viborg, at de er ved at signe endnu en offensiv spiller. Og regner med at nå det inden lukketid. Og så er der lidt løse rygter om, at det stadig rumsterer lidt i FCK. Og Næstrup skulle have vendt tilbage til det hotel, de har været på hele aften, som han egentlig havde forladt. Ja, må jeg lige tilføje noget til den? Ja. Fordi jeg skriver lidt med vores lufthavnsudsendte Thomas, som skriver, at... der er en taxamand, som venter på en Simen Pettersen, og jeg kan google mig frem til, at han er et stort norsk håndboldtalent. Så han bliver nok ikke aktuelt. Han kører noget taxaspotting lige nu. Og så skriver han, måske var det Jens Stage, der kom spurtende. Og så skriver jeg, hvad? Hvad? Så skriver han, at på BT taler de lige nu om Jens Stage og en retur til FCK. Nå, han spillede ellers i weekenden. Ja. Det kan også bare være, det er deres Jens Peter Hauge-rygte. Hvem ved? Fedt rygte. Ja, deres reporter mødte i hvert fald Thomas ude i lufthavnen også. Ja. Thomas er blevet famous i dag. Kæft, mand. Vi må have ham i lufthavnen næste transfervindue også. Ja, så sætter vi en kameramand ud sammen med ham. Thijs. Ja, Thijs. Så kan du ikke sidde her og spille dum. Kommer der bare endnu flere beskeder? Jeg har lige spottet i lufthavnen, ja. Thijs. Okay, det bliver endnu værre. Det er godt, hvis vi kan have dig her og prøve at styre dig lidt. En agentlignende type er lige trådt ud med en ung... Ja, ja,
vil ikke undre sig, vel? Så gror han selv et overskæg, og så lader han, som om han er et eller andet. Det er sent på aftenen nu, ikke? Vi har set live længe. Og der er 22 minutter tilbage af transfervinduet. Der er lidt stille. Men det lukker først 23:59. Ja, så har han godt nok også travlt den gode CV, som er kørt for 4 timer siden. Ja. Tegner to offensive spillere på deadline day, at der stadig er noget med Javory Groot på vej ud der. Ja, og han er vel på vej et sted hen, hvor transfervinduet ikke nødvendigvis lukker den nu. Jeg ved ikke, hvornår Japan lukker, men det er der, han er rygtet til, ikke? Det er i hvert fald med fysisk pakke en, der matcher ham fuldstændig. Ham Paulinho, de hentede for 1,5 time siden. Så et stort skur. Ja, et ordentligt brød. Super. Ja. Skal vi lige spørge ud i salen, om der er flere, der gerne vil deltage i den her... Er der en deroppe? Ja. Yes, tak for spørgsmålet. Hvad kan vi gøre for at komme den sådan hadske tone til livs, som ret hurtigt opstår på nettet? Alfa har stået for skud, sammen med vores klub har stået for skud. Der opstår hurtigt sådan en dårlig stemning, ikke? Særligt på Facebook og Twitter kan det ske meget hurtigt. Hvad kan vi hver især gøre for ligesom at være med til at prøve at forbedre den her kultur? Det er jo ikke en kultur, der kun er mellem Brøndby-fans. Nu arbejder med børn og unge, så der oplever den dagligt. Jeg vil sige, snak. Vi skal jo bare kunne snakke åben omkring den her hadske stemning. Det er som regel der, vi kommer længst og tager afstand fra den. Det der med, at du bliver ved med at... Folk, der skriver sådan på nettet, svarer du igen på samme måde, så hælder du bare benzin på bålet, eller svarer du igen i det hele taget, hælder du benzin på bålet, så... tysk mel. Altså det er især dem der sidder på nettet og ikke har deres eget profil. Altså de har et eller andet ligegyldigt profilbillede, man ikke kan se hvad. Så det er mit bud. Blokere dem, ignorere dem. Men det er generelt bare en ting, og det har det jo stået på i de sidste 10 år, at mennesker skal lære, hvordan de opfører sig på nettet. Og det er en lang uddannelse åbenbart. Så lad os se, hvordan det går om et par år. Jeg vil sige, altså, vi får jo også nogle gange nogle sådan lidt knap så pæne beskeder, når man har sendt en Brøndby-lyd ud i ud på internettet, og det er sgu fair nok med kritik. Det tager altid til efterretning, hvis det bliver leveret sagligt. Men når det er de der i den tone, som du taler om, så plejer jeg sådan set bare at gøre det. Jeg ignorerer det fuldstændig. Altså, jeg gider ikke at... Fordi lige så snart du åbner den der, jamen, så fortsætter det. Altså, så jeg plejer bare at prøve at ignorere det. Simpelthen, lad være med at svare på det. Det, jeg har lært mest af og jeg tænker i hvert fald, du tænker på de sidste halve år, hvor der har været en meget følelsesladet debat. Det har været, hvad det betyder, når vi mødes i virkeligheden. Går vi 15 år tilbage, så meget af den debat, der foregår på Twitter nu, den foregik på forskellige debatforum, og der var altid en moderator, så der var en, der ligesom kunne sige stop. Men nu er vi nået til, at Twitters moderator, det er en eller anden random person, der sidder x antal 1000 km væk, og som skal behandle 50 ting i timen. Jeg er ked af at sige det. Jeg tror ikke, det er, at vi bare kan sige, at folk skal tale ordentligt. Det, jeg tror, der virker, det er, og det har været oven på den her debat, hvor vi har haft i fanafdelingens regi, har vi haft de her 4 debatmøder, vi havde før salget. Det sidste noget lige omkring, at det var blevet offentliggjort, med, at der ville blive præsenteret en ny ejer. Og så havde vi stormøde i søndags. Og det, synes jeg, rykker noget, når man mødes i salen, så har jeg set folk, der har givet udtryk for, at de havde nogle helt andre opfattelser af nogle andre, og alligevel givet udtryk for, at de forstår dem lidt bedre.
Og det er i hvert fald noget, vi har snakket om i fanafdelingen. Vi bliver ved med at have de her debatmøder. Vi bliver ved med at være det, jeg synes, fanafdelingen skal være. Vi skal være et samlingspunkt for alle Brøndby-fans. Der er nogen, der er medlem af Brøndby Support af nogen grunde. Så er der nogen, der er med af Brøndby-damer af helt åbenlyst grunde. Og jeg siger det ikke bare, fordi det er damer, men fordi der har manglet et stærkt fællesskab, der i højere grad taler kvindefans op. Og den måde er der jo en masse større eller mindre grupperinger, og mere eller mindre officielle eller organiseret. Men der mener jeg, at vi som fanafdeling, der skal vi være dem, der ligesom faciliterer de her ting. Og jeg gik hjem i søndags og var... Altså jeg tør godt sige, at jeg var høj, fordi jeg synes virkelig, det var fedt at opleve folk tale så respektfuldt til hinanden og om hinanden. Selvfølgelig er der nogen, der er uenige om nogle ting, og der er nogen, der lige skulle markere lidt, men jeg synes overordnet, synes jeg faktisk, der var en rigtig god stemning i søndags. Det er i hvert fald den opfattelse, jeg har. Så håber jeg, at de fleste andre har tænkt det samme. Så når man kommer hjem og læser lige kommentarsporet på streamet, så kan man se, okay, internettet er virkelig bare en kæmpe vandtank, og der skal ikke mere end en dråbe dieselolie, så er hele den vandtank ødelagt. Og derfor er min opfordring bare, hvis der bliver lagt op til sådan nogle arrangementer, hvor man kan komme og mødes og tale med hinanden, så prioriter at gøre det. Og vi har også i fanafdelingen snakket meget om, at vi skal lade være med at lægge det op af fodboldkampe. Sidste gang vi havde generalforsamling, så lagde vi det sådan før en kamp, fordi ellers er det vigtigt, at det ville være trækplaster nok. Det tror vi nu, hvor vi har kigget på, hvad den, tør jeg godt sige, succes, vi synes, det har været at have debatmøderne på den her måde, at det var sin egne, at vi måske nogle familie, fædre eller mødre, måske ovenkøbt dem begge, havde svære ved ligesom at kunne sige, jamen, så sætter hele søndagen af, fordi så er der først det her møde, og så er der en fodboldkamp osv. Så vil vi prøve at lave de arrangementer på en måde, der tilgodeser, at man kan komme uden at skulle sætte 6 timer af på en dag for at deltage et møde. Man kan komme og være med. Nu blev det så et langt møde i søndags, men jeg havde en fornemmelse af, at langt de fleste overvejende mente, at det var positivt at gik hjem med en stemning af, at vi i hvert fald havde nærmet os hinanden. Nu skal jeg altså nys igen. Ja. Eller skulle jeg ikke. Det fik jeg undertrykt. Patrick, skal vi lige tage en status her 14 minutter før transfervinduet lukker? Ja, den er gået igennem nu med Zohri Kabah til Cardiff. De har lavet en lille teaser, hvor de skriver, "Bit late in the evening to be doing teasers. We are very sorry." Okay. Ja, okay. Det er fair nok. Den er sgu okay. Og ellers er der ikke lige sket det helt store. Er der meldt nogen pris på ham? Det er leje. Det er på leje, ja. Det er på leje? Jeg kan tilføje til Enzo Fernandes før, at Chelsea skriver med ham til sommeren 31. Hvad? Ja. Må man lave så lange kontrakter? Jeg tror, der var et maks på 5 år eller sådan noget lignende. Ej, det skulle have en på 6. 8,5 år? Ja, det skriver de. Okay. Det er sådan en NFL-kontrakt, ja, så stemmer jeg for, at vi henter Oge hjem på en 10-årig kontrakt, og så ser, hvordan det går. Ja, det er fandme voldsomt. Ja. Ja. Okay. Ikke, det ser ikke ud til, at der er noget nyt fra Vestfronten, desværre. Hverken ind eller ud. Overrasker det jer, at der ikke har været mere gang i den i dag i Brøndby i forhold til særligt ud, tænker jeg, som vi også talte om i første time, i forhold til, at vi har så mange spillere i truppen? Ja, jeg synes, der er nogle spillere, som er rigtig langt fra spilminutter, og kun er kommet endnu længere væk med nogle af de her spillere, der er kommet ind, så ja, det overrasker mig meget. Og jeg synes måske også, det dårligt arbejde af både CV, men og måske også deres agenter. Fordi at der er nogen, der sikkert kommer ind og får noget spilletid, men med den trup, vi har, så er der nogen, der er rigtig, rigtig langt væk. Og det er ærgerligt, fordi at der er nogle af dem, der har et potentiale, de skal bare ud og have nogle af de her vigtige spilminutter, som de ikke har haft i lang tid, og de skal være kontinuerlige. Og det får de ikke. Nu har vi jo snakket om flere gange, at der er nogle vinduer, der ikke lukker, men jeg synes også, der ligger noget i, at
for eksempel en spiller som Marinus ikke skal til udlandet for at spille fast. Altså han skulle have været til en fin første divisionsklub, hvor der var noget tryghed og noget fast spilletid, og det kommer han ikke nu, som det ser ud. Og jeg synes ikke, at han skal tage til Norge eller Sverige. Det synes jeg er et underligt valg, hvis det er sådan. Så skal det være, fordi han bare skifter væk fra Brøndby og så tager ja, det norske med Storm. Ikke? Jamen, vi snakkede om det lidt tidligere, at jeg kan i hvert fald udtryk for, at jeg synes, at det har været et stille vindue. Og, så det har måske også været lidt sværere at få nogen ud på leje. Jeg synes, der har været... Og så håber jeg, at der er nogen, der kan trække noget statistik ud på, om har der været mindre transfers i år, end der har været nogle af de andre år. Men jeg synes, der har i hvert fald været mindre snak om spillere, der går op til første division, og Midtjylland plejer at fylde FC Fredericia med spillere. Og jeg synes, der generelt bare har været ret stille. FCK har lejet ham her Ori, som var der havde slået alle rekorder i U19-ligaen. Han blev sendt til første division til Sønderjyske, hvor man måske tidligere kunne tænke, hvis han skulle være en af de største talenter i en af de stærkeste årgange hos FCK, om det så ikke kunne være havnet lidt højere end det. Så jeg tror ikke kun det spørgsmål om, og det er ikke fordi, at jeg bare blindt vil forsvare CV, men jeg tror, at det har været sværere at få spillere ud i det her vindue. Og nu har vi så lige nu er vi blevet nyrige, så forlånte penge. Så vi har haft mulighed for at handle, selvom vi ikke har afhentet nogle spillere. Og det virker jo egentlig lidt ligesom boligmarkedet er lige nu. Det går lidt i stå, og folk skal lige sælge, før de kan købe noget nyt osv. Så, videre. Så det virker som om, at det bare har været generelt har været svært at få afhentet sin ydermandatspiller. Ikke? Men hvis jeg så kigger på de tre spillere, der er kommet ind. Håkon Evjen, hvad hedder han, Rasmus Lauritsen og Frederik Winther. Så det er jo meget tydeligt det her med, at man stadigvæk gerne vil have den danske, skandinaviske stamme. Man er ikke ude og lige pludselig scoute helt nye markeder. Eller, egyptiske og Kosovo-spillere. Nej, der er ikke så meget nyt i det. Men alligevel kan man tillade sig at sige, at de er på Valis Ohi-hylden, vi har hentet fra i det her vindue. Eller hvordan vi karakteriserer det, det CV, vi har hentet i det her transfervindue? Det er vel sådan lidt en mellemvare. I forhold til, altså Valis har vi set i Superligaen præstere, og det gør så også, at vi skal ud og betale de ekstra penge for det. Men jeg synes jo, at hente en Rasmus Lauritsen til den pris, der er sagt, det er jo ikke op i de der plus 20-30 millioners klassen, som et Valis køb var. Ikke? Altså det, men det er vel også forskellen på en midtstopper og en offensiv. Det har du nok ret i. Ja, men til gengæld så har du så en spiller, der har spillet europæiske kampe på i forhold til Valis på et højere niveau. Og så vil jeg sige, Håkon Evjen der, jeg synes egentlig, der er sådan lidt en tipling-transfer over det. Måske bare lidt flere penge, vi har givet, men fordi han ikke var gået i stå på samme måde. Men det der med, at man henter en spiller hjem, der har haft stor succes i sin hjemlige liga, og så kan se, at vi måske kan starte ham igen og give ham noget frisk, et frisk pust, inden at han bliver de der ja, midt-20'erne. Så jeg synes egentlig, det er et spændende køb, men det er jo det der med, at han er jo ikke en etableret fodboldspiller, han er ikke færdigudviklet som 22-årig, og det er Valis jo nok. Jeg tror, vi har set, måske ikke toppen, men vi har måske set noget af topniveauet ikke? Fra tidligere. Så jeg tror det, men jeg synes, det er spændende, og jeg synes egentlig, det er en det er en fin alder at hente den hjem på os. Også Rasmus Lauritsen, selvom han er det ældre, synes jeg, det er en fin alder at hente en midterforsvarsspiller hjem på. Fordi de er bare... Ja, der er mange af dem, der spiller til de er lidt ældre. Ikke? Så han kan godt nå ud igen. Jeg synes i hvert fald, der er en væsentlig forskel i de transfers, man har foretaget her i det her vindue, også i slutningen af sommerens vindue, Valis undtaget, fordi han er lidt en speciel case, som sådan en late bloomer, som lige pludselig bare ødelægger Superligaen. Men hvis man ser på de øvrige, så kan man jo sige fælde, og Vas er også en case for sig selv, fordi han er en Brøndby-dreng og alt det her ting. Hvis man kigger på Ohi, Evjen, Winther og
Lauritsen, så vil jeg jo sige, at det er jo alle spillere, som har så præsteret enten i Superligaen eller i Norge. Nu kan jeg ikke huske, hvor meget Lauritsen lige spillede Superliga, men første division. Men i hvert fald i Danmark har gjort det fint, og så præsterede han i Sverige. Og så er de kommet ud til større klubber. Og så er de jo nok, jeg er sikker spiller, at Brøndby også har haft paraderen dengang. Og så er de uden for vores, reach. Og så bliver de pludselig aktuelle. Så det der med, at i stedet for at hente dem og plukke dem i Viking, eller i en eller anden slovensk klub, hvor de skal tage et skridt op, så henter man dem på et højere niveau, så måske skal de tage et skridt ned, eller forhåbentlig et skridt til siden, som i hvert fald gør, at man i hvert fald kan håbe, at den der indkøringsperiode, som vi har set med nogle af de andre spillere, vi har hentet, bliver væsentligt kortere. Det synes jeg i hvert fald, vi har set det med Ohi, vi har set det med Wallis, hvis vi baserer det på de to første træningskampe, og korsfæst mig endelig, men så synes jeg også, at Ebjen ligner en spiller, som bare kan gå direkte ind på det her hold. Og det er det, jeg synes, så kan det godt være, at vi ikke køber spillere til 4-5 millioner euro. Det er måske heller ikke det, der er brug for lige nu, hvis man sådan skal tage en trappe opad. Så synes jeg altså, at det her er nogle ret fornuftige handler på papiret. Også på en højere hylde end Viking Stavangers fjernlærer. Og så vil jeg sige, at det er noget, jeg har fået lidt på puklen over, men jeg vil hellere have, at Brøndby henter en spiller til 2-3. Nu 4 er vi måske ikke endnu, men 2-3-4 millioner euro. Og så, at der er plads til, de unge kan komme op og have nogle støttepiller, som har bevist sig tidligere, end vi henter diverse Carl Bjørk og Carl Bjørk og Divkovic og sådan noget for 1 million, og så er det lotto-kuponer. Det her, det er etablerede spillere, som kan komme hjem og gøre en forskel i Superligaen. Og så har vi Svartov, Kvistgården og så videre. Noget, de kan læne sig op af, det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt for en klub som Brøndby, som satser så meget på masterclass, som vi siger. Ham, der sad ved siden af mig, grinede for mange år siden, da jeg nævnte de tal, at vi skulle købe spillere for. Jeg synes ikke, at tingene har ændret sig ret meget siden, andet end der er kommet en GFH ind. Så jeg synes, det er den rigtige retning, vi går nu, at vi giver de her unge spillere muligheden for at have nogen at læne sig op af, i stedet for at de skal op og lege ledere fra start af. Ja, jeg vil sige, det eneste, der er mange ting, jeg sikkert kan finde på at brokke mig over, men noget, der ærger mig lidt, hvis ikke truppen bliver slanket relativt meget, det er netop, at jeg synes, der er for få masterclass-spillere, som kan snuse til noget. Jeg siger ikke, de skal ind og starte inden, men det her med at kunne give Malik Bakit debut 10 minutter her, eller 5 minutter der, eller et eller andet. Okay. Men de er allerede meget langt fra bare at sidde på bænken, fordi der sidder alle mulige andre. Ja. Og man kan tit tale om den her sådan timeglasmodel i forhold til at opbygge en fodboldtrup, hvor du i den øverste del har de her performance-spillere, de lidt ældre, dem som bare er... Ja, og så har du mellemkategorien, som er sådan en... Hvad kan man sige? Det er en Kabis, det er en Divkovic, det er de der mellemalder, mellemniveau. Og så har du den nederste del af teamglasset, som er talenterne, som har niveauet, som skal ind og spille. Det kan være Svartov, det kan være Kvistgården, det kan være hvem der nu, Ludvig Vrå, Noah Narti, sådan nogen, som man gerne vil have tæt på i forhold til det. Og der synes jeg, at vores teamglas er lidt tykt. Men det tager nok også... Altså vi kan jo godt være efter CV, jeg synes ikke, at der er blevet ryddet nok op, men det er jo også, nu bruger vi ordet, som det er lidt farligt, men en proces, altså der er meget oprydningsarbejde, og der er også nogle spillere, der stadig er i truppen fra, man kan sige, inden CV kom til, som han arbejder lidt med. Og så er der jo, altså, nogle spillere, der er faldet niveau, og nogle, der ikke har slået til, som han gerne ville, og det er jo bare, det kommer til at tage et stykke tid, og fordi de her spillere er afsat, og der er et tab på dem, og det er jo der, hvor at, man kan sige, CV måske især fejler lige nu. Det er, når man kigger på spillere, der fejler i Midtjylland Nord, eller i Midtjylland FCK, så får de stadig forholdsvis mange penge igen, og det gør vi ikke lige nu. Vi betaler ufattelig mange lønkroner, og vi kan ikke få solgt dem, og det synes jeg er lidt ærgerligt. Men det har også lidt at gøre med den måde, vi handler på, ja. På nu, hvor at... jeg synes, at Lauritsen-handlen, den er oppe på den der Ohi-hylde. Altså en spiller, der
Nu var det så godt nok ikke i Danmark, han fik succes, men han præsterede godt i Skandinavien i IFK, og så kom han til en lidt større adresse ude i Europa, og faktisk også viste rigtig, rigtig flotte resultater. Og så gik han lidt i stå, og inden at der, ligesom han har siddet for lang tid, så har man ligesom kunnet handle på det, og så har man hentet en spiller hjem på en høj hylde. Og som du snakker om, i stedet for at vi henter dem, der måske bliver den næste, og det er jo ligesom det, man måske har prøvet med Bell og Sibelonsen og Hekheim, at man lige inden, at de havde taget skridtet op, der gjorde, at de blev interessante ude i Europa, så var det der, man ligesom ville lukke dem. Og så er der jo sådan en grad af en lotto-kupon, hvor man måske kendte nogle af numrene på forhånd. Men Evian og Winter har i hvert fald været så attraktive, at de er kommet afsted, men har så ikke vist det nu. Så derfor vil jeg lige tænke, at Lauritsen er en case for sig selv, og de andre lige skridtet under, men de er alle sammen på en højere hylde, end det vi har handlet før. Og det er rigtigt, hvad I siger, at det giver så det problem, at så er det altså svært for vores unge masterclass-spillere at komme ind og snuse til det. Og der skal jo også være en følelse for, hvis vi skal tiltrække de helt unge masterclass-spillere, at der også er en vej til førsteholdet. Så det her er noget, man skal have ryddet op i relativt hurtigt. Og jeg har da også håbet, at man i for eksempel fra DBU eller Divisionsforeningen fik indført nogle regler om, at der skal være x antal unge spillere i truppen, for at du må fylde en stor bænk. Så kan man måske have en lidt større bænk, men den samlede trup, der skal være x antal unge spillere, så vi også i Danmark er sikre på, at de unge spillere får en chance. Og med midnat nu, Patrick, så får du lige ordet. Ja, men Viborg lukker vinduet 50 sekunder før, og henter en brasiliansk spiller fra Brasilien, der hedder så godt brasilianske navn som Renato Junior. Ja, det var det er det sidste, der er sket de sidste 10 minutter her. Okay, så ingen Jens Dage til FCK eller noget som helst mærkeligt? Nej. Jeg skal huske, at de kan jo godt have underskrevet, men... Ja, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Viborg teasede lige for den 5 minutter i, og så er den lige blevet officielt. Vi har et enkelt hængeparti, inden vi skal lukke vores livestream i dag. Hans, kan du ikke lige komme herop? Tattoo Hans. Han er faldet søvn. Han er faldet søvn. Op med dig, min ven. Fordi du har jo sat 3 timer under nålen på højkant. Vil du ikke hjælpe os med at vælge det bedste spørgsmål, vi har fået? Eller I to kan jo lige starte med at sige det. Det er en masse monopolet, det her. Okay, han har sovet. Hvad synes I? Hvad er det bedste spørgsmål? Jeg er jo biased, og de to spørgsmål, der handlede noget om stemning, og der er sådan et par lidt ind i vores værdiaftaler, og i noget af det, som jeg bruger rigtig mange kræfter på, og har mit hjerte tæt på, så... Jeg beklager, jeg kan ikke huske navnet, men det var dig, der sad deroppe, og den frøken, der sidder oppe, helt op til venstre. Dem vil jeg gerne have med. Jeg synes også, der var et godt spørgsmål med dit spørgsmål med en ny leder. Så ja, men jeg synes generelt, det var virkelig, virkelig gode spørgsmål. Ja, jeg ligger på her og oppe i midten, og det gør jeg, fordi at det ene er meget aktuelt. Det er de begge to, men... Det efter i søndags er rigtig aktuelt, og så synes jeg, at det andet med nye ledere, det er der nok nogen, der sidder derude, der ikke har tænkt over. Så det kunne være, at de lige blev lidt klogere på det. Så det er de to, jeg har. Kan du vælge ud for det? Nej. Kan I blive enige? Ja, altså, ja, nej, jo, vi har peget på en. Ej, jeg synes, Aske skal have lov til at vælge op midten. Jeg synes, det er meget aktuelt, og det er et meget... ømt og spændende emne at debattere. Vil du ikke lige komme herned og hilse på Hans? Så kan I lige få aftalt, hvornår. Tillykke med 3. I morgen klokken 6. I morgen klokken 6. Okay, ja, Patrick, du får lige ordet igen, for lige at se, om der er noget, der er rullet ind her lige over. Jamen, jeg er F5'er, der sker... Jo, måske... Nej, der var ikke rigtig noget. Der sker ikke noget, og Brøndbys vindue er tilsyneladende også lukket. Jeg optager podcast med CV i morgen, så kan jeg jo få hørt ham om, hvordan han oplevede det her i transfervindue. Om hvem han ikke fik hentet lukket. Den gang, hvor Cholo røg til Lyngby,
Var det ikke også noget, der kom lige nærmest over? Nej. Ja, men der har slet ikke været nogen rygter om noget, så jeg tror godt, vi kan sige, at, at det, ikke, det ikke tyder på, at der sker noget. Så derfor så vil jeg gerne sige tusind tak til alle jer, der var med i salen i dag. Det var en fornøjelse at have jer, herinde. Tak til jer, som har set med på stream. Tak til jer, der har været i panelet. Selv tak. Ja. Vi ses igen. Der er deadline show igen om et halvt år. samme tid, samme sted, skulle jeg lige så sige. Så godnat. Skal vi fandme hjem og sove. Ja.